Science for Innovate. Det er en kæmpe fornøjelse at have her i salen. Det er ikke så tit, man optræder for rigtige mennesker nogle stunder. Og rigtig alle velkommen til jer, der også er rigtige mennesker, men som kigger med på Facebook og på YouTube. Jeg håber, I får meget glæde af det program, vi kommer til at opføre for jer her i løbet af dagen. Og lad mig lige kort løbe igennem, hvad der venter, for lige om lidt, så vil Anne-Mette Hummelholm, der er prorektor på Designskolen, hun byder velkommen, og derefter så har Christian Basen, der er direktør for Designskolen, eller for Dansk Designcenter, et lidt længere oplæg, som handler om design. SMB'er. For det er jo SMB'er, det skal handle om i dag. Og derfor er der også en god del indlæg fra fire forskellige SMB'er. Det er Pluspark, det er Easyfood, det er Kaiser Domino advokatfirma, og så er det Boliggruppen, som fortæller om, hvordan de sådan på flere forskellige faconer bruger design i hverdagen, og hvordan de har haft gavn af de forløb, de har været igennem på Designskolen. Det kommer til at angribe lidt fra forskellige vinkler. Der er noget oplæg, der er noget interview, der er nogle spørgsmål osv. til dem. Og når det er overstået, jamen, så skal vi møde Thomas Gøjken. I skal møde Thomas Gøjken. Han er fremtidsforsker, han er forfatter, han har fået den utaknemmelige opgave at fortælle om, hvordan man designer til en ukendt verden, som fremtiden jo er af gode grunde. Og så runder Lene Tanggaard af, som er rektor på Designskolen, og så skulle klokken meget gerne være 13, og så er der frokost til dem, der sidder her på Kommel i Kolding, og jer derude, I må nøjes med, hvad I nu har haft med i tasken hjemmefra på arbejde, eller hvad der nu er ude i køleskabet. I har programmet her på den lille folder, der ligger på jeres bord på bagsiden, og eneste forandring er, at vi lige har klemt en ekstra lille pause ind, inden Thomas Gøjken, så der bliver lige to kaffepauser i løbet af dagen til at få lidt af hotellets kaffe og nå på toilettet. Så det er planerne i al sin gribende enkelhed. Jeg hedder Nynne Bjerre Christensen, og jeg skal være jeres moderator i løbet af dagen, stille opfølgende spørgsmål til talerne og have lidt debat. Så jeg håber, vi får en rigtig god god dag sammen og få sat sådan et forløbigt punktum for Design to Innovate, som jo selvfølgelig skal leve videre, men i en anden form nu. Ja, så nu vil jeg gerne byde velkommen til Anne-Mette Hummelholm, som jo altså er prorektor på Designskolen og kommer til at byde velkommen. Velkommen til jer alle sammen, og velkommen til derude. Tak for det. Også et stort velkommen fra mig til jer alle sammen, både her i salen og ude ved skærmene. Det er en stor fornøjelse, og også lidt bemodigt det her, fordi det er jo et langt projekt, vi siger, er ved at lukke ned for. Det er sådan, at Designskolen Kolding har en lang tradition for at være thinking by doing. Det har vi gjort siden slutningen af 60'erne, og det betyder, at vi er meget optaget af at være nær praksis og anvende praktiske værktøjer, anvende hænderne til at lære og til at udvikle med. Derfor var det også helt naturligt, at Designskolen Kolding i 2011 tog initiativ til at lave en kæmpe ansøgning allerede dengang til at lave det her forløb, der hedder Design to Innovate. Det blev grundstenen til et langt og godt og meget udbytterigt samarbejde for Kolding, for SDU, Designskolen Kolding, og i anden periode, som det er det, vi skal afslutte i dag, har hele projektet her også haft stor glæde af samarbejdet med Capital of Children ind i et af delprojekterne. Formålet med det hele var ligesom at påvise, hvordan design kan være med til at løfte innovationskraften og kreativiteten i små og mellemstore virksomheder. Og tesen var, og som heldigvis også er bevist, det skal vi nok høre meget mere om i løbet af dagen, at det faktisk ville øge konkurrenceevnen og også bundlinjen for de virksomheder, der besluttede sig for at gå den her vej med designtænkning. Yep. Og så var det jeg selv skulle, ikke også, Carsten? Det er godt. Det er som sagt en 10-årig periode, vi er ved at sige farvel til nu med Design to Innovate. To perioder, 2011-15, og så igen startende i 2016, og det er der mange af jer, der har deltaget i. Det er rigtig godt at se jer sidde her i salen, og også ville håbe, at vi kunne have set flere af jer. Design i praksis er det største forløb i den nuværende. Der har vi haft 290 mennesker igennem decideret kompetenceløft fordelt på medarbejdere og ledere. Det var en svær start for os, men vi lykkedes med at ligesom lave en anden
udgave, eller revideret udgave af det, og vi gjorde en stor indsats for at rekruttere rigtig mange til det, og det lykkedes, så vi nåede op på de her tal. Så er det bæredygtig fremgang. Der har vi rigtig mange gode cases, og vi skal høre om en af dem, i hvert fald senere også. Det er en stor fornøjelse, at vi fik lov at være med i den rejse, der startede med det. Så har vi Design Business Camp, som er også en lang tradition på Designskolen Kolding, hvor vi inviterer både andre uddannelsesinstitutioner og internationale studerende til at arbejde sammen i Design Sprints. Det er også været under den her paraply. Og så, som sagt, Play User Lab, et samarbejde med Capital of Children, hvor vi har udviklet et forløb over de her 5 år, hvor at børn er en vigtig sammenskaber ind i både legetøj og legeoplevelser. Det har vi også nogle rigtig gode cases fra, hvor det har været en stor succes. I alt 324 virksomheder har I været igennem, altså medarbejdere og repræsentanter for virksomheder har været igennem introduktionen og anvendelsen af designtænkning. 285 studerende har deltaget i camp, så det er jo betragteligt antal, der ligesom har været inde i den her verden, inde i den her familie. Her kan I se, at nogle af de mål, der er sat op for hele projektet. Det her, det er jo aktivitetsmålene. Der er også effektmål, og det skal vi bede en masse af jer om at hjælpe os med, så også at vise, om vi har opfyldt det. Men i hvert fald kan I se, at vi har opfyldt alle de aktivitetsmål, som er besat, altså, og også mere end det. Særligt må vi sige, at vi er ret stolte over, hvordan vi har nået et stort antal deltagere på design i praksis, både for ledere og medarbejdere. Og det er vi jo rigtig glade for, fordi missionen jo netop er at udbrede viden omkring designmetoder og designtænkning, og få så mange ambassadører for den måde at arbejde på i små og mellemstore virksomheder, og også gerne i store virksomheder. Yes. Så har vi så lavet lidt tal på os, hvem er det, der har deltaget. Altså små og mellemstore virksomheder udgør jo 99% af alle virksomheder i Danmark, så det er jo ret stort segment, og står faktisk for 60% af omsætningen i Danmark. Vi har delt det lidt op på forskellige, men altså enkeltmandsvirksomheder har taget den største andel, og så mikrovirksomheder og mindre virksomheder har fyldt meget, og så er der så 13%, som har været mellemstore virksomheder. De her definitioner, det er EU's definitioner på, hvad der er, hvilken kategori man lander i. Så vi spurgte lidt om, betød det så noget? Gav det noget, det I deltog i? Og det meste, altså det vi har spurgt om, det er, det meste jeg lærte, er relevant for mig. Og det er der heldigvis rigtig mange, der er enige i. Det er jo dejligt, når vi har gjort det. 94% synes, at det var relevant. Og vi ligger også op der i den procent med 93, der har været tilfredse med det faglige udbytte. Tilfredse eller meget tilfredse. Så har vi spurgt lidt om kvaliteten samlet set. Vi har spurgt lidt om, i hvilken grad vil du anvende designmetoder fremadrettet. Og det er igen positivt. Nogle tal, vi også er rigtig glade for. Alt sammen står i den folder, der ligger foran jer. Så kan man sige, at medarbejderne har været lidt flittigere til at møde op til kurserne i lederne, men det er jo helt naturligt, at det nogle gange kan være sådan. Men alligevel, når man ser, at den øverste score højt, undskyld, det var kompetenceløftet. Det var, sorry, jeg var lige lidt for langt fremme. Kompetenceløftet. Højt udbytte er 4, så er vi ret glade for, at vi lander på et gennemsnit på 3,3. Det er faktisk ikke så ringe endda. Mødefrekvensen, det var den, jeg lige var kommet lidt for tidligt med. Der må man sige, at medarbejderne har været meget flittige til at møde op. Og det er jo rigtig fedt, når det er noget, der fanger på den måde. Og for ledere er det faktisk også en flot procent, selvom at der tit er nogle ting, der kommer i vejen, som man måske er nødt til at prioritere om. Vurderingen af, om design vil have en positiv indvirkning på bundlinjen, jamen det er der også
rigtig mange, der mener, at det vil der være. Det er faktisk 81%. Og i forhold til at øge beskæftigelsen og øge antal ansatte, så er der også en positiv stemning for det blandt alle deltagerne her. Og så var jeg lige for langt frem. Alt i alt kan man sige, de kvantitative mål, de er nået, de er indfriet. De kvalitative tror vi også, og det skal vi som sagt høre mere om. Det er en stor fornøjelse at stå her i dag, og det er kæmpe tak til alle jer, der har deltaget. Det er også en kæmpe tak til samarbejdspartnerne i det her store projekt. Og så er det med en stor forhåbning om og en stor fokus på, at vi fortsætter det gode samarbejde i Kolding omkring design og det med at være centrum for design i Danmark. Det er noget, vi skal bygge videre på. Så det er en stor indsats, der er ydet af alle, både deltagere på kurserne og på forløbene. Det er en stor indsats for medarbejdere på Designskolen Kolding, og jeg vil bare sige tak til jer alle sammen, og så håber jeg, at vi får en udbytterig dag. Det er i hvert fald en meget, meget spændende talerække, vi har foran os, så rigtig god fornøjelse. Tak skal du have, Annemette, for den her præstation af projektet og præstationen af resultaterne. Nu vil jeg gerne byde velkommen til Christian Basson, som er CEO i Dansk Design Center, som skal fortælle om design i SMV'er, som det jo drejer sig om i dag. Velkommen til, Christian. Ja, man kan sige, når det drejer sig om design i SMV'er, og hele forløbet har handlet om det, og rigtig mange af jer kommer fra SMV'er, både jer, der er her i salen i dag, og online, så kan man spørge sig selv, hvad er egentlig det nye, som jeg kan bidrage med. Men først og fremmest vil jeg sige, at det er jo fantastisk at være her i Danmarks Centrum for Design, som Annemette så rigtigt sagde. Hvad hedder det? Vi har i Dansk Design Center siden 1978, tænkt, at vi var den organisation, der arbejdede for design i danske virksomheder og i vores samfund. Men naturligvis er man aldrig nogensinde alene, og det er simpelthen fantastisk at høre om design i praksis og det arbejde, som også Design to Innovate har bidraget til sammen med Designskolen. I dag er det sådan, at Design to Innovate er blevet samlet med Dansk Design Center, og det føles jo som mange år siden, men var faktisk bare i januar i år, at vi åbnede Dansk Design Centers kontor, som var DTI's kontor i Kolding, nemlig i erkendelsen af, if you can't beat them, join them. Og som I måske kan høre, så er det også ligesom for mig personligt at vende hjem, fordi jeg er sådan set ikke fra København, jeg er egentlig ikke fra Kolding, men jeg er fra Silkeborg, så det er sådan nogenlunde som at være på hjemstavnen igen. Jeg har et par kollegaer med i dag, vores kollegaer i Kolding. Jeg vil måske lige række hånden op, så I kan se, hvem det er. Jeg tror, Åse er Thomas i hvert fald. Ja. Og vil sige, vores opgave er jo at arbejde på at udvikle og styrke vores virke, også i den her region, og gøre det i tæt samarbejde med både Designskolen og kommunen, SDU og andre rigtig gode aktører her. Så det vi er i gang med, selvom der kom en lille benspænd med corona, men vi er fuld gang og havde blandt andet en workshop i går med en række aktører herfra. Jeg tænkte, det er nok ikke nødvendigt sådan at virkelig definere, hvad design egentlig er, når rigtig mange i rummet i dag og online har til bekendtskab med design gennem forløbet. Men for en god ordens skyld, her er bare et bud, der findes mange andre, men altså det her med at sætte sig i brugernes sted, være nysgerrig på at forstå sine kunder, og gøre det også empatisk, indlevende, kvalitativt, involverer ikke bare egne kollegaer, men rigtig mange forskellige stemmer og ressourcer i idéudvikling, bringe brugerne og kunderne ind i nytænkning, bringe forskellige fagligheder sammen, integrere faglige perspektiver i at finde nye løsninger, tillade sig selv at blive overrasket, og så endelig, det unikke ved design naturligvis er jo, at omsætte abstrakte forestillinger og idéer til praksis, til helt konkrete produkter, helt konkret grafik, helt konkrete services, helt konkrete processer, og i sidste ende, i mange tilfælde i virkeligheden, nye forretningsmodeller, som bliver udlevet gennem de produkter, man skaber. Så det med at gøre fremtiden konkret og håndterbar praksis, det er helt afgørende.
Og vi ved, at det virker. Vi så nogle super fine tal fra evalueringen af kurset, af kurserne og aktiviteterne i design i praksis. Hver andet år, sådan cirka, der gennemfører vi i Dansk Design Center sammen med Dansk Industri en kortlægning blandt alle danske virksomheder. Og der er rigtig mange SMB'er involveret, men også hvad hedder det, store virksomheder. Og af de virksomheder i Danmark, som bruger design allermest strategisk, allermest gennemgribende i deres forretning, der siger 92% af dem, at de kan måle det på bundlinjen. Så der er ikke nogen tvivl om, at design betaler sig som investering, hvis man ellers vælger at gå helt op i toppen af kan man sige, designtrappen og arbejde strategisk med design. Der får man rigtig, rigtig meget gavn af det. Og så er der også andre ude i verden, blandt andet et lille amerikansk konsulenthus, der hedder McKinsey, der har fundet ud af, at det der med design måske er vigtigt. Og de har så også lavet en lille analyse, der viser, at designbaserede virksomheder vokser omkring 30% hurtigere end andre, ikke designbaserede. Så der er andre data, der viser noget af det samme. Vi er fuld gang med en strategiproces i Dansk Design Center, og vores formand er i rummet, så jeg skal passe på med at sige for meget om den, fordi den er ikke afsluttet endnu. Vi hører Camilla tale senere i dag om arbejdet i Pluspark med bæredygtighed og design. Men jeg kan nok godt sige så meget, som vi tror på, at fremtidens vækst skal være bæredygtig, og den skal skabes gennem design. Det er sådan noget af det, som er omdrejningspunktet i den strategi, vi ser for os, og den verden, vi er i det hele taget. Så det er også lidt et bagtæppe til det, jeg vil tale om. Beklager sproget her. I gætter til, hvad der skulle have stået ved de der stjerner på billedet her. Men det er for at starte med en case, for at prøve at illustrere, hvad jeg tror måske i virkeligheden er noget af det nye, eller noget af det, vi skal mere af, når vi snakker om design i SMB'er. Den her virksomhed hedder Styka, er en møbelproducent, som vi for nogle år siden arbejdede sammen med i et program omkring åbne forretningsmodeller. Og åbne forretningsmodeller drejer det sig om at få sine kunder tæt på sig i sin produktudvikling. Det drejer sig om at åbne sine intellektuelle rettigheder op og tillade, at mange forskellige designere og kunder kan udvikle på ens produkter og tilpasse dem til det, man har brug for. Og det er altså først og fremmest møbler, men altså digitalt producerede møbler. Og som I kan se på billedet her, så kan der også være møbler, som er relativt sådan rå i det. Det her det er nemlig et skrivebord af genanvendt pap, som kan blive sendt som en flatpak, altså helt flat, ligesom I kender det fra IKEA. Og det er resultatet af, at da vores statsminister lukkede landet ned 11. marts, der er noget med den 11., og det er ikke nogen god dato, jamen så spurgte lederne af Styka sig selv, hvad gør vi nu? Fordi lige pludselig, så kunne man godt spørge sig selv, hvor mange går lige ud og køber nye sådan specielt designede skrivebord og kontorindretning og så videre i en tid, hvor usikkerheden er enorm og hvor man måske har den helt store investeringslyst. Så man gjorde simpelthen det, man kaldte alle kollegaer og alle medarbejdere sammen og brugte simpelthen 4 dage af til at sige, altså hvad gør vi? Og en af de ting, som man sådan ret hurtigt opdagede, det var, at der er en hel masse mennesker, der nu begynder at arbejde hjemme. Og hvor mange har lige et hjemmekontor, eller et, der er velindrettet, og hvor mange sidder i virkeligheden inde på børneværelset, på en lille bitte skrivebord, måske på en børnestol, og sidder og klamper i computeren, eller sidder og tager telefonen. Så de tænkte, jamen kan vide, om ikke det kunne være sådan, at nogen godt kunne bruge et meget, meget billigt skrivebord, de kunne få hjem, og som ikke fyldte ret meget, og de kunne få hjem meget, meget hurtigt. Så inden for 4 dage, efter corona ramte, så havde de lanceret det her Stay the F at Home desk, og bragte det i markedet. Men ikke alene gjorde de det. De gjorde også det, at de spurgte, da produktet var lanceret, er der idéer til, hvordan vi kan gøre det bedre. Og de siger i dag, Jarl, der er en af ejerne, medejerne af Styka, siger, at de har nu lavet 23 forskellige versioneringer af det bord. Her er et eksempel. Der er en kunde, som på deres, nu er det så gengivet på LinkedIn, men de har også en online digital platform til kunderelationer og til arbejde med leverandører og partnere. En kunde, der siger, jeg godt tænke mig at hæve sænkebord. Og nu er der jo ligesom det problem, at det er jo altså et par stykker pap, og altså, det er jo ligesom det, der er, ikke? Men så tænker de, jamen altså, vi kan jo bare lave nogle højere sider, og så har du dit hæve sænkebord. Det kan enten være den her, og du kan hæve det op til den her højde, ikke? Og det gjorde de på 24 timer og sendte det ud til en. Og den form for hurtige eksperimenter og den form for kunderelation og åbenhed om, at ens produkt er virkelig aldrig færdigt, men det er fuldstændig til stadigvæk til forhandling og stadigvæk til udvikling.
Det kendetegner dybest set en designdrevet virksomhed. En virksomhed, der er nysgerrig, der eksperimenterer og som lytter til feedbacken og prøver ting af. Og det lønner sig også for de gutter her. De forventer, nu er året jo ikke gået endnu, men de ligger og forventer en 70% vækst i år. I en tid, hvor rigtig mange virksomheder desværre er meget, meget hårdt presset og måske ikke forventer det. Og ikke den slags vækst. Så altså, man skal turde lancere noget, der ikke er perfekt. Og det lyder enkelt, og det lyder nemt, men det er det jo faktisk ikke. Fordi vi vil alle sammen gerne være perfekte. Vi vil gerne lancere perfekte produkter. De skal både være smukke, funktionelle, præcise. Vi vil jo også gerne sælge mere af det, vi allerede har produceret, eller har skabt, snarere end at skabe noget nyt. Og det er en af de udfordringer, vi har, især virksomheder, som måske ikke har en kæmpe stor udviklingsafdeling, som måske ikke har de kan man sige, traditionelle innovative ressourcer, som man vil kende i meget store virksomheder. Så hvordan gør man det så alligevel? Og insistere på tiden, og det med at bringe folk sammen, medarbejdere, kunder osv. til at gøre det. Så tre dagsordner, jeg tror, vi skal dyrke, måske både lige nu, men det kan vi tale videre om i vores dialog senere omkring coronakrisen, men måske også i det hele taget. Og det første, det er sådan et begreb, som jeg er sådan lidt valen ved, fordi det er sådan lidt kringlet begreb, og det er måske også lidt abstrakt, men jeg vil prøve at illustrere, hvorfor det egentlig måske er interessant. Altså antiskrøbelighed. Antiskrøbelighed, det er det modsatte af at være skrøbelig. Og vi ved godt, at noget skrøbeligt, det er, når man taber et stykke porcelæn på gulvet, eller prøver at balancere med lege rundt med et æg. Et eller andet, der nemt knuses, nemt går i stykker. Det modsatte af det, det er jo ikke at være robust. Det er ikke at være resilient, som det hedder så fint. Det modsatte af det, det er jo, at når man bliver udsat for pres, så bliver man ikke bare uforandret, som er robust. Man bliver bedre. Altså man bliver bedre af pres. Bliver bedre at blive udfordret. Man bliver ikke knust, man bliver det modsatte. Det her billede valgte jeg, fordi at her der er en person, som formentlig bliver stærkere, mere smidig, mere får mere overskud af at bruge sin krop. Og den menneskelige krop er faktisk et eksempel på noget, der bliver bedre af stress i passende mængder. Moderat pres, moderat udfordring. Jeg mødte engang en professor i aldring, og man talte sådan om, altså på den konference, hvordan er det med aldring, hvordan undgår man i øvrigt at blive gammel. Det viser sig, det kan man ikke undgå. Men man kan måske blive gammel på en måde, så man har det bedre, og man kan også leve på en måde, så man lever længere. Og han havde et svar, han var professoren, han var jo selv meget gammel, jeg tror han var 85, og stadigvæk aktiv professor på Aarhus Universitet. Han sagde, positivt stress. Og hvad er positivt stress? Det er for eksempel at tage trappen i stedet for elevatoren, også når man er 85. Så positivt stress, det er det, der kan udvikle os, det kan gøre os antiskrøbelige. Og den tankegang om at være antiskrøbelig, den har ham her, som hedder Nicholas Nassim Taleb, skrevet om for nogle år siden. Han er virkelig meget mere berømt for en anden bog, der hedder Den Sorte Svane eller Black Swan. Nogle af jer, der hørt om den? Hvor mange af jer tænker, at coronakrisen det er en sort svane? Nogle enkelte. Så sort svane, det er et udtryk for det her med enorme begivenheder, der forandrer alt, og som man ikke kan forudse. Kæmpe store forandringer, jordskælv, krige, uforudsete krige, ting, der sker, finanskrak, man ikke kunne forudse. Hans pointe er så, og han blev nemlig spurgt lige da corona ramte, om ikke coronakrisen og coronapandemien, det er en sort svane, altså en kæmpe stor begivenhed, ændrer alt, og vi kunne ikke forudse det. Og så svarede han selvfølgelig, at det er det ikke, fordi rigtig mange havde forudset. Den ville komme, jeg ved ikke lige hvornår, men den ville komme. Så det var sådan lidt en sidepointe, men han spørger selvfølgelig, altså man kan spørge med det her antiskrøbelige, jamen gør krisen os bedre, eller kan den gøre os bedre? Altså, hvordan bygger vi organisationer, også små og mellemstore virksomheder, som bliver bedre af et chok, bliver bedre af et pres? Hvordan er det, vi kan sige, vi kan trives og vokse, når vi bliver udsat for turbulens og uorden og stress? Jeg havde en dialog her til morgen på e-mail med en direktør for en, også, faktisk sjovt nok, også en møbelproducent, en anden en, som sagde, at det var meget specielle tider i øjeblikket, men det var i hvert fald et tidspunkt i øjeblikket, hvor man ligesom lærte noget. Faktisk lærte man noget nyt hver dag. Og det er jo også lidt det, der ligger i det her, og det er også lidt det, I kunne høre fra eksemplet med Styk her, det er, at man sådan set er okay med det.
Altså man går faktisk ind i det her, som er virkelig, virkelig irriterende og svært og besværligt og udfordrende, og ser det som en mulighed for at lære. Og det, som Taleb siger her, det er jo, at man går nærmest ind og omfavner alt det usikre, alt det ukendte. Og hans argument er, at der er meget mere i verden, der er usikkert og ukendt, end vi går og tror. Nu skal vi høre om fremtidsforskning senere, det tror jeg også, vi kan høre derfra. Men hvad nu, hvis vi så verden som meget mindre stabil og forudsigelig, end vi egentlig går og regner med? Eller lader som om? Altså illusionen om kontrol med ting, vi egentlig ikke har kontrol med. Så hvis man vil være antiskrøbelig og blive bedre af kriser, ikke bare klare den, men altså vokse 70% gennem krisen, så er det måske noget med at være afprøvende, at være lærende, at holde af variationen, men også at søge efter nogle enkle løsninger. Altså, svaret på et meget besværligt, komplekst problem er ikke nødvendigvis en meget besværlig og kompleks løsning. Det kunne godt være, at det egentlig var en, der var enkel. Og igen, det er jo her, hvor designere er fantastiske, fordi tænker I, hvad der er meningsfuldt, hvad der fungerer i en kontekst, og i den danske designtradition elsker vi jo enkelheden. Vi elsker renheden. Vi elsker den æstetik, men også den funktionalitet, der ligger. Så hvis verden skriger på enkelhed lige nu, og måske en sådan nordisk optimisme i lyset af en mørk tid og kriser, jamen så er det her jo et eller andet sted en fantastisk tid for dansk design. Potentielt. Dagsorden nummer 2, som jeg nok heller ikke vil overraske så mange, men min vurdering det er, at vi skal som virksomheder altid spørge os selv, hvordan kan vi bidrage til et problem, der er større end os selv. Fordi ja, vi skal tjene penge og gerne flere i morgen end i dag, men hvordan kommer vi til det, og hvordan gør vi det også på en måde, der er meningsfuld på den helt lange bane, også i forhold til vores medarbejdere, vores kunder og andre. Og det er klart, at den her udfordring, det med, at den her den smelter, er jo nok vores tids absolut største mulighed, men også udfordring. Og det er der også utrolig mange, der er i gang med at sige i øjeblikket. Man siger, jamen pandemien her, det er jo hvad det er, men altså, der er en større krise, vi ligesom skal arbejde med. Og måske det her en mulighed for virkelig nu at trykke på speederen. Det er også noget, vi snakker om i vores organisation. Og der er også ved at blive puttet penge bag det. Nu kom den her rapport for ikke så længe siden fra regeringen, og der blev sat sådan 2,7 milliarder kroner af for et par uger siden til forskning, udvikling, innovation inden for grøn omstilling. Det er jo ikke sådan, at det er det offentlige og skattekronerne, som nødvendigvis er svaret på alt, eller som ligesom skal være det, der kommer og giver en mulighed som virksomhed, men det siger noget omkring en oplevelse af, at det haster, en oplevelse af, at vi skal sætte vores penge der, hvor vores, som det hedder, vores mund er. Og jeg tror, der kommer ret mange muligheder for, ikke mindst også samarbejde med forskningsinstitutioner. Vi har flere af dem til stede i dag i rummet i dag, ikke? Designskolen Kolding for eksempel, hvor man ligesom siger, hvordan kan forskning og praksis og virksomheder sammen finde nogle nye veje frem? Og vi har altså et mål, vi har sat i Danmark på 70% reduktion af CO2 inden 2030 i forhold til 90-niveauet, som er en udfordring. Og der er sådan et fromt håb inde på nogle ministerier gange om, at teknologien kommer nok at redde os en dag. Det kunne også godt være, at det var designerne, der skulle redde os, og det kunne være, vi skulle i gang lidt før, end at vente på en eller anden opfindelse, der sådan på magisk vis skal gøre cementproduktion energieffektiv eller sådan noget, ikke? Så den her, det er ikke tilfældigt den første agenda og den største udfordring, jeg tror skal drive altså, rigtig meget udvikling. Og det her med at bidrage til noget, der er større end en selv, men som samtidig kan være en enorm vigtig forretningsmulighed. Camilla og jeg, vores bestyrelsesformand og jeg, udvekslede ord den anden dag om, at en ny analyse, der kom fra Rambøll, tror jeg, det var i går. Rambøll undersøgte store danske virksomheder og hvordan de så på grøn omstilling. Og hvor mange af dem spurgte de så, ser det som en forretningsmulighed? Og det var altså rystende tal. Tallene viste, at det godt være, at man laver grøn omstilling og arbejder med bæredygtighed, fordi der er en lovkrav om det, eller fordi der er kunder eller partner, der kræver det af en. Men kun 30%, altså hver tredje virksomhed af de største virksomheder, producerende virksomheder i Danmark, sagde, at bæredygtighed og grøn omstilling, det er en forretningsmulighed. Kun hver tredje. Jeg synes, det er rimelig rystende. Og så, altså, jeg vil sige, så i Danmark, altså der kunne måske jo andre lande i verden, hvor man kunne tænke, at man havde mindre det, man havde det mindre på radaren, ikke? Så der er noget, vi skal i gang med, og det skal vi i gang med meget hurtigt. Den anden ting, der større os selv, det er digitalisering og teknologi. Og indtil for få år siden, eller få måneder siden, han har sagt, så var det nok det, der fyldte allermest, også set sådan fra regeringsside, nemlig at danske virksomheder, især SMV'er, har simpelthen brug for at blive mere digitale. Vi kører i øjeblikket og gjorde det øvrigt sammen med DTUI, et program, der hedder Sprint Digital. Det drejer sig om at bringe 100 små og mellemstore virksomheder igennem en digital udviklingsproces.
Og det kan man sige, det har coronakrisen sådan set også bare skubbet lidt på for, at der er en del ting, der skal køre digitalt. Et eksempel på, hvis vi sådan siger, at jamen, det er ikke blot at lave en webshop eller sætte lidt sådan strøm til nogle processer, men hvor vi kan se, at der sker noget lidt interessant og noget nyt, og som er et projekt, vi er fuld sving med lige nu, og i øvrigt også meget gerne vil invitere ind til at deltage i, hvis man har lyst, det er det, der hedder digital etik. Altså, når vi digitaliserer og bruger vores kunders data og andres data, og vi bygger digitale løsninger, som kan virke mere og mere uigennemskuelige, fordi der kan være kunstig intelligens indvendig, maskinlæring indvendig, hvordan gør vi det ordentligt, etisk, ansvarligt? Og her er spørgsmålet, kunne etik, og det gælder jo også i forhold til det bæredygtige, kunne det være en konkurrenceparameter for danske virksomheder? Altså, hvis vi siger, bare roligt til vores kunder, det her det er designet og bygget i Danmark, og når vi designer vores løsninger, så er der tænkt etik og ordentlighed og gennemsigtighed og ordentlig brug af data og beskyttelse af dit privatliv ind fra start. Fordi det viser sig, når vi spørger designerne, så er det ikke noget, de tænker over. På samme måde som designfasen, når det gælder grøn omstilling og gælder det klimamæssige aftryk af produkter, betyder utrolig meget. Op mod 80% af et produkts klimaaftryk besluttes i designfasen. På samme måde beslutter vi jo brugen af data og brugen af digitale teknologier helt tidligt, når vi designer både digitale produkter, men også fysiske produkter, der har digitale elementer i sig, som er forbundet for eksempel til nettet. Så det er også en opgave, og den er vi fuld gang med at se på sammen med, kommer til at arbejde sammen med 9 små og mellemstore virksomheder, som ikke er valgt endnu, om den her udfordring. Til sidst, så det var det grønne, det var det digitale, og det sidste er det, vi kalder for det sociale, som er at huske på, at rigtig meget af det, vi arbejder med, det er jo også adfærd. Og det designer arbejder med, det er adfærd i mødet mellem virksomheder og kunder, mødet mellem løsninger og vores samfund, og virkelig er der også nogle store samfundsudfordringer, vi har brug for at møde. Og i Sverige, der har de en indsats, der drejer sig omkring gaden, altså gaderne i vores byer, hvor der jo også, kig på en tilfældig gade og se på, hvor mange designløsninger der er, hvor mange produkter der er, men også hvor mange virksomheder, der egentlig er på vores gader og veje, altså detailhandel for eksempel, og hvor de i Sverige siger, jamen hvordan kan vi sikre, at hver gade i Sverige er sund, bæredygtig og levende inden 2030? Hver eneste gade. Og forestil jer, at det er en designudfordring, og man spørger virksomheder og designere, hvordan bidrager man til at skabe sunde veje, altså gentænke mobilitet, gentænke transportformer, gentænke handelsoplevelser, gentænke detailhandel i byer, som er under transformation på grund af digitalisering, osv. osv. Og det med at tænke byrummet og vores adfærd og vores oplevelser af vores byer ind i som en ramme for at tænke nyt, og bidrage til, at vores hverdagsliv bliver bedre. Det er en fantastisk udfordring af det parti. Til sidst, tredje dagsorden, og den er sådan set, Eva, jeg talte lige inden vi gik i gang her, Eva Brandt fra Designskolen, om hvordan der er nogle dagsordner inden for design, der aldrig går væk. Og jeg vil sige, det her med ledelse, det er jo ikke nyt, så jeg kan ikke påstå, at det er en ny agenda, men jeg tror, man må sige, at hvis man vil spørge sig selv, hvordan går vi fra at forstå og se, at design kan gøre en forskel, til faktisk få det til at ske, så er der altså bare et stykke vej. Og som i al anden forandring i organisationer, så drejer det sig i høj grad, ikke udelukkende, men i høj grad om ledelse. I høj grad om ledelse. For eksempel er min egen erfaring med træning og uddannelse og udvikling inden for design, at enten så træner man ledere, eller også træner man endnu bedre ledere med deres teams sammen, eller også træner man en hel organisation på en gang. Men det med at træne enkelt medarbejdere, som man så sender hjem til sig selv, helt alene og oplyst med nye idéer, ild i øjnene, og tro, at det kommer til at transformere en organisation, det er en udfordring. Så det handler om ledelse, og det har jeg beskæftiget mig rigtig meget med de senere år, og det har vi også gjort i Dansk Design Center, nemlig det her med, hvordan man så som leder træder ind i det her usikre, det ukendte, det udfordrende rum. Hvordan er det, vi klarer den, når vi går ind i situationer, vi ikke selv har skabt, vi skal løse noget, om det så er en coronakrise eller noget andet. Det citat, I ser her, det er et af mine favoritter omkring ledelse af design, også fra en fremragende bog om ledelse af design. Men det her med, at vi arbejder til et problemfelt, hvor vi ikke nødvendigvis ved, hvad vi skal gøre, og alligevel skal vi gøre noget, sådan som Stykkers ledelse gjorde, sagde, nu gør vi noget. Det er det, man kan kalde for altså ledelse af design eller designledelse. Og jeg tror, der er meget mere behov for den her ledelsesform, at træde ind i det her problemfelt, som ledelse, end vi egentlig går, tror, apropos antiskrøbelig.
Det er så en lille reklame her, der er en bog om det, men altså tre, og helt kort, så behøver jeg ikke købe den, men altså tre ting, ikke? Udfordre antagelser om, hvad problemet er, og gør det gerne med udgangspunkt i kundernes feedback. Arbejde som leder på at udfordre de organisationsantagelser, det vil sige kollegaerne. Navigere det ukendte, altså tillade at være i nogle rum, hvor vi er usikre, og tillade det længere, end man end er komfortabelt. Usikkerhed og mangel på kontrol, det er det værste, man ved som leder. Det skal man omfavne, hvis man vil lede design og designere. Og endelig, insistere på at øve sig på fremtiden, altså prøve af, testløsninger, insistere på at gøre tingene konkrete, snarere end abstrakte. Vi kan godt tale om tingene, vi skal gøre det. Lancer dig så det skrivebord inden for 4 dage. Ikke snak om ideen om, at vi kunne gøre det måske en skøn dag ude i fremtiden. Nu bygger vi det, og så lancerer vi det. Bum. Og de af jer, der har det bedre med at læse hvad hedder det, engelsk, I kan tage den her version, som er den mellemlange version af bogen, og så vil jeg ellers bare lægge op til spørgsmål. Tak fordi I lyttede. Tak skal du have, Christian. Ja, du har venligst accepteret at tage et par spørgsmål her på falderæbet. Christian, du siger det her med, at i forhold til grøn omstilling var der kun 30% af de store danske virksomheder, som egentlig så det som en forretningsmulighed, hvilket må betyde, at der er 60% eller 70%, som synes, at det er faktisk en belastning, det her med grøn omstilling. Ved vi noget om, hvordan SMV'er, som vi jo har i søgelyset i dag, egentlig reagerer på den udfordring? Er der lavet nogle tilsvarende tal for dem? Jamen, det var det, jeg stod og tænkte, da jeg så analysen, nemlig, hvorfor har de dog ikke spurgt flere, og også spurgte SMV'erne, altså man kan jo frygte, at det er et lavere tal. Og det kan man, fordi at man kunne have den antagelse, at store danske koncerner og virksomheder, og mange af dem er jo i den her region og andre i det vestdanske, de har udviklingsafdelinger, de har innovationschefer, de scanner horisonten for nye tendenser, de taler med fremtidsforskere, ja. De har set de her tendenser en lang tid, de er i kontakt med globale markeder på en meget progressiv måde. Så de burde være mere i kontakt med kravene i princippet end SMB'er. Men de har måske også et større produktionsapparat, de har måske en længere omstillingshorisont, de har måske også mere at miste, fordi de har nogle gammelkendte produkter på markedet. I forhold til designtænkning, er der så nogle særlige vilkår, som gør sig gældende, synes du, for SMB'er? Eller er den her måde at tænke på, som du kort skitserede indledningsvis, egentlig noget, som alle kan have gavn af? Jamen, alle kan have gavn af måden at tænke på og arbejde på, og vi kan også se, altså igen, jeg synes, det er fantastisk, det her program, ikke, med så mange små og mellemstore virksomheder, og selvfølgelig også ganske mange enkeltmandsvirksomheder, der har oplevet metoderne. Det, der kan være svært, det er det her med at få struktureret og organiseret arbejdet i praksis. Det er ikke noget, man lige gør. Det er jo forandring. Og man kan sige, hvor mange virksomheder med 20, 30, 40 ansatte har en erfaren projektleder, hvor mange har den luksus at ansætte en designer eller en designingeniør. Jeg talte med en mellemstor virksomhed, en ejer op i Nordjylland for nogle tid siden, som sagde, jamen altså, hun vil elske at bare få ansat en designer i huset, ikke? Internt til hverdag, og hun var også parat til at ansætte vedkommende fuld tid. Men altså, hun kunne ikke finde nogen. Og ikke nogen, der ville flytte ind hos hende. Og hun fandt en, så fik vedkommende en anden job inden for et par dage. Ikke? Så der er noget med at få kompetencerne ind og gøre det til en del af organisationen, og det er en investering. Ja. Og noget, jeg også godt vil snakke lidt senere om, når vi har et interview med Flemming Pås fra Easyfood, det er det her med, hvad er det, man gør i en krisetid? Altså, når man i virkeligheden står over for at skulle fyre nogle medarbejdere, er det så der, man ansætter en designer? Det vil jo være kontraintuitivt for de fleste det vil det nok være, ja. Som skal ud og kigge Bente eller Else i øjnene og sige, vi kommer til at sige farvel til dig. Ikke? Men det kan vi lige vende tilbage til, Christian, fordi der er nogle pointer der, som jeg godt vil gemme til, når vi sidder og kigger virksomhederne i øjnene. Men det her med grøn omstilling, som jeg nævnte indledningsvis. Det er jo et vilkår, som bliver lagt ned over mange virksomheder. Nogle ser det som en mulighed, andre ser det som en udfordring. Ikke? Er der nogle elementer i designtænkningen, som du tænker er særlig velegnet til grøn omstilling? Altså hvor man siger, okay, nu kan det godt være, at der er nogle virksomheder, som ikke har tænkt i de her baner, ja. Som måske bliver nødt til at bruge grøn omstilling som et benspænd til at komme i gang med at kigge denne her vej. Jamen det, på mange måder kan du sige, at uanset hvilken strategisk udfordring du står overfor, så vil jeg jo sige, at det arbejde med design, det kan være vejen ind. En designbureau, jeg talte med en anden dag, sagde, jamen hun havde meldt sig til, hun leder af et designbureau, stort bureau, som havde meldt sig til et kursus, en heldags kursus omkring bæredygtighed. Og hun tænkte, nu skal jeg blive klogere. Nu skal jeg virkelig sidde her og lytte til sådan en Harvard-professor i en hel dag, kun omkring bæredygtighed. Og så blev hun sådan helt træt, fordi da første time var gået, så havde professoren sagt, der findes én vej ind i bæredygtige løsninger, ind i cirkulær økonomi, og det er designtænkning.
og nu skal jeg fortælle jer om det. Og så sidder jeg her og tænker, okay, nu skal jeg høre om det, mit eget fag en gang til. Og det handler jo om, at hvis du skal arbejde med noget, som er forholdsvis, og jeg vil sige ukendt, men nyt land for dig i hvert fald. Du skal have organisationen med, altså du skal have Bente med i arbejdet. Du skal have flere fagligheder i spil, og du skal tænke, nu bruger jeg sådan et lidt abstrakt ord, men altså holistisk, det vil sige, du skal tænke rundt om det økosystem, du indgår i. Leverandører, kunder, samarbejdspartnere, salgsledet. Du skal tænke over nye typer materialer, nye typer processer. Altså tænke det hele sammen, så er design fantastisk. Og det er det, fordi designpraksis er visuel. Det vil sige, at man kan have mange forskellige fagligheder, der kan se noget af det samme. Og det vil sige, at du kan udvide dit perspektiv fra salg til nogle kunder, med det du allerede har, til at sige, hvem er der ellers, vi skal have involveret, og vi kan begynde at tænke nyt sammen med vores økosystem. Og det er det, design kan, og det har vi brug for, for at træde ind i det bæredygtige. Fordi det bæredygtige, alt andet lige, er faktisk mere komplekst. Det er nogle nye fagligheder. Det er nogle nye måder at producere på. Det er nogle nye måder at afsætte på. Det er nogle nye måder at genanvende på. Og det er ikke måske bare én model for din virksomhed. Den møbelvirksomhed, jeg talte med i morges, siger, at vi har to forskellige tiltag. Et er, at man kan lege vores møbler, i stedet for at købe dem. Det er jo ret vildt et eller andet sted. En sådan ikonisk dansk møbelvirksomhed, der siger, nu kan I lege vores møbler. Jeg tror ikke, der er nogen, der vil lege møbler ud til mig og min familie. Men så er det en anden mine børn og hun. Så skal du nok gøre noget andet. Og den hedder, det kan jeg jo fortælle, fordi de er også en offentlig virksomhed. Altså det hedder Reclassic. Det vil sige, du tager klassiske designermøbler og kan sælge dem tilbage til virksomheden. Og så fikser dem for dig. Det vil sige, de giver dem lige noget maling, ikke? Eller lige skruer det så. Ja, det er meget relevant. Og det er nemlig relevant, ikke? Og så gør de jo det, og så sætter de en lille plade på, hvor der står, den her bænk har boet hos Nønnes familie. Ja. Og det er derfor, den har lidt patina. Men nu er den så din, ikke? Så det giver den her storytelling og en fortælling, der er, ikke? Som også er med en del af designoplevelsen med at bruge et. Der er simpelthen proveniens på møbler. Det er præcis, og det er faktisk noget værd. Der er lidt penge i det også. Ja. Men mere for at sige, at det med at gentænke sin model, og det kræver nye kompetencer, det kræver nogle nye processer, hvordan får du de her ting tilbage, skal du have et værksted? Altså, der skal tænkes mange ting for at lave nye modeller her, ikke? Ja. Christian, lige djævnens advokat spørgsmål i forhold til de tal, du præsenterer på, hvor meget vækst og hvor meget sker der for virksomhederne. Almette havde også nogle tal indringsvis ved, hvor meget potentiale der er i det her. Ja. Så vil jeg jo sige, jamen altså, kunne det ikke også være, fordi at de virksomheder, som opsøger at gå ned ad den her vej, i forvejen er meget udadvendte, meget brugerorienteret, meget innovativ, har appetit på det her. Virksomheder, som i forvejen vil klare sig godt. Altså man kan sige, der kan være noget hønne og ægget i det her, ikke sandt? Og jeg kan også se, altså jeg siger, det er ikke for sjovt, jeg siger det her med ledelse, vel? Altså hvis du har en ledelse, som er lidt ligeglad, som egentlig har fået både BMW nummer 1 og nummer 2, og som tænker, at den skal cruises igennem, indtil jeg kan aflevere virksomheden til næste generation, og det der med udlandet og globale markeder og hvad ved jeg, eller innovation i det hele taget, det er sådan ikke så afgørende, jamen så er det nok lidt svært. Og jeg vil sige, som alt andet, så er der nok noget med, at der skal være en kim, der skal være en vilje og en passion for at ville noget andet. Det vi siger hos os, og igen, det er i vores strategiarbejde, det er, at vi siger, dem vi arbejder sammen med, de virksomheder vi arbejder sammen med fra Dansk Design Centers side, de behøver ikke at vide, hvad design er. Og de må også gerne være ret ligeglade, men de skal ville noget. De skal simpelthen ville noget mere og noget andet, end de gør i dag. Ja. Og så kan vi komme i gang. Og så kan vi kalde det, hvad vi vil. Kalde det, hvad du vil. Det er dybest set en nysgerrighed i forhold til produktet. Til forandring, til værdi for kunderne og til at skabe en virksomhed, der vokser og gør et aftryk og gerne, meget gerne bæredygtigt det. Ja. Christian, jeg vil sige tak til dig for nu, men også kun for en kortere bemærkning, fordi du kommer tilbage lidt senere, hvor vi skal over i de bløde afdelinger og snakke med Flemming Pås, som jeg sagde fra EasyFood om, hvad man gør i en virksomhed i krisetid. Se frem til. Tak skal du have. Tak. Ja, og nu nævnte Christian jo lige det her med, at hvis man bare skal overlevere virksomheden til næste generation. Nu skal jeg møde en virksomhed, som jeg tror har 4. generations familie i ledelsen. Det er nemlig Camilla Haustrup Hermansen, som allerede er blevet adresseret et par gange, fordi hun jo iblandt sine mange titler også er formand for Dansk Design Center. Camilla er direktør for Plusbank, og hvis nok 4. generations direktør for virksomheden i familien. Hun er også formand for Klimapartnerskabet for affald, for vand og for cirkulær økonomi. Og hun skal tale om, hvorfor design er afgørende for virksomheder i en bæredygtig verden. For Camilla starter, så skal I lige se en lille introduktionsvideo, som fortæller lidt mere om, hvad Pluspak er for en virksomhed. Den kommer her. Jeg hedder Camilla Haustrup Hermansen, og jeg er direktør og medejer i Pluspak. Pluspak er en privatejet dansk virksomhed, og vi designer, udvikler, producerer og sælger emballage til mad og måltider. Det gør vi i en stor del af verden, men primært i Europa. Vi omsætter for ca.
lidt over en halv milliard danske kroner, og vi har 230 ansatte. Vi har fabrikker her i Danmark med hovedsæde i Odense, og så fabrik i Belgien. At designe for bæredygtighed har været en del af Plusparks DNA lige fra starten. Virksomheden blev etableret i 1914, og det gjorde det på et motto, der hedder, at man skal gøre noget. Og det her, man skal gøre noget, handler om at skabe værdi for lokalsamfundet, for kunderne og for de samarbejdspartnere, man har i sin forretning. I dag der er det, at man skal gøre noget, det tolker vi som det at designe løsninger, som både er fit for purpose, som vi kalder det, og fit for future. Og her der har designtænkning hjulpet os med at favne det brede samarbejde, som vi skal have med vores værdikæde og vores forretningspartnere, for at kunne være sikre på, at de løsninger, vi leverer til markedet, er nogen, som enten kan genbruges eller genanvendes efter brug. Det vil sige, at emballage til fødevare designes med henblik på at kunne indgå en cirkulær økonomi og dermed ikke blive til affald efter brug. Så for os er design og designtænkning fuldstændig afgørende for at kunne indgå i partnerskaber, men også at forstå, hvor i værdikæden vi kan skabe mest værdi i vores forretningsmodel. Faktisk rigtig glad at være sammen med vores kollegaer og mine kollegaer primært i det her forløb på Kolding Design Skolen, siden jeg synes, det giver os rigtig meget mod på at faktisk være med og tage chance. Det er simpelthen en anden måde at tænke på og være simpelthen i stand at navigere i kaos. Dem, der kender design tilgang, de ved også godt, det er virkelig uoverskueligt til at starte med. Men det, vi fik ud af det, er det simpelthen en værktøj, hvordan vi kan navigere og hvordan vi skal træffe de rigtige beslutninger. En af de værktøjer, som vi bruger stadigvæk i dag, når vi arbejder med udvikling af vores produkter, det er et værktøj, der hedder 6C-modellen, som vi synes fungerer helt optimalt til både når vi begynder at samle information ind om, hvad er det, vi skal udvikle, hvad er det, vores produkt skal kunne, når vores kunderne får den i hænderne, men også bagefter prøve simpelthen at se, hvad er det for en slags information, vi modtager fra alle vores kollegaer, fra kunder osv. Hvad kan vi bruge det til? Kan vi sammenligne det input med det, der findes allerede i forvejen? Og hvad er det, vi kan ellers bruge som værktøjerne? Der skal jo siges, at selve 6C-modellen er jo fantastisk på den måde, at der er hele tiden brug for en tæt samarbejde på tværs af virksomheden, på tværs af de kundegrupper, vi kan også identificere både internt i firmaet, men også eksternt. Og sidst, men ikke mindst, det er selve kommunikationsdelen, fordi uden den, vi kan ikke gå videre i processen. Vi kan ikke selv træffe de beslutninger og kun tro på, at det, vi gør, er rigtigt. Vi er nødt til at tage dem og inddrage alle de parter ind i dialog, og på den måde tror vi også, at det kan komme frem til det bedste resultat. Når vi i Pluspark arbejder med design og designtænkning, så kan vi se, at det gør en væsentlig forskel for vores forretning. Vi har partnerskaber med kunder, hvor vi er designpartner, og hvor vi løbende optimerer og udvikler løsninger i markedet. Det betyder, at vi er relevante for vores kunder, og det betyder også, at vi kan hjælpe vores kunder med at skabe mere værdi ud til slutbrugerne, altså forbrugerne, når de skal vælge en fødevare på hylden i supermarkedet. Og en af de afgørende kriterier for det i dag, jamen det er jo, at løsningen kan genanvendes efter brug, eller er designet et emballage, som ikke bliver til affald, når maden er spist, og forbrugeren skal kassere barken. Det gør en positiv forskel på vores forretning, men i høj grad også i vores partnerskab med kunderne. Vi kan se, at nogle af de designs, vi laver, er meget populære i lande, hvor der er lovgivning, som fremmer en cirkulær økonomi, og vi kan se, at flere og flere store kunder, supermarkedskæder, de efterspørger bæredygtige, cirkulære emballageløsninger, som vi gerne vil levere. Og derfor ser vi også en vækst i de produkter, som er designet til at indgå en cirkulær økonomi. Jamen tak, fordi jeg må være med i dag. Jeg har glædet mig helt vildt, så da jeg blev ringet op og spurgt, om jeg kunne tænke mig at deltage i dag, så var jeg sådan, yes, det vil jeg så gerne. Fordi var der noget, der var et vendepunkt for mig personligt, men også for vores virksomhed, så var det faktisk at deltage i det her program i 2016.
Og det var af forskellige årsager. Vi stod på et tidspunkt, hvor jeg var lige trådt ind i virksomheden, som i den øverste ledelse sammen med min bror, og vi skulle redefinere den her ældtusse gamle virksomhed fra 1914, som jeg rigtig nok er fjerde generation i. Og min bror og jeg kiggede på hinanden og tænkte, hvordan gør vi lige det? Altså, en producent af emballage, helt ærligt. Hvor kedeligt kan det være? Hvad skal der til for, at vi kan være relevant for fremtiden? Og så havde vi hørt lidt om, der foregik noget spændende i Kolding, og tænkte, det er simpelthen nødt til at være enormt nysgerrig på, og det tændte mig helt vildt. Så meget, at vi besluttede at investere i et forløb, bæredygtig fremgang i vores team for produktudvikling og marketing. Og vi har lige nyansat et helt team for at sige, nu vil vi investere i det her område. Og det var godt, vi gjorde det, fordi vi fik vendt kasketten en omgang. Og på den baggrund fik vi, kan man sige, redskaber til at angribe en strategiproces, som vi vidste var vigtig på det tidspunkt. Altså 2016, det er virkelig lang tid siden. Det er virkelig lang tid siden. Men dem, der kender til bare pladsdebatten, ved, at de sidste 2 år er der virkelig rykket noget på den. Så vi var ligesom beredte, kampberedte, kan man sige, til at takle de strategiske udfordringer, der vil komme i virksomheden. Men det er sagt, så vil jeg sige, at designtænkning er sammen, altså for mig sammen med kreativitet og innovation og nytænkning, altså afgørende for, at vi kan lede vores virksomheder ind i fremtiden. Det er blevet et vilkår for mig at se, at virksomheder i fremtiden skal have bæredygtige forretningsmodeller. Det er stadig lidt eksotisk at sige i mange sammenhænge. Og derfor siger jeg det ofte. Fordi det er også at forstyrre billedet af, hvordan man kan drive forretningen. Så det her med at få et mindset, hvor man kan komme ind og forstyrre lidt, det synes jeg er tæske sjovt. Og derfor sagde jeg også ja til at tiltræde som formand for et af de her 13 klimapartnerskaber, da Mette Frederiksen ringede op og spurgte, om jeg havde lyst til det. Jeg udbad mig lige et døgns betænkningstid for at godt klar over, at der stillede man sig virkelig ud, hvor det gynger, og hvor man kan være usikker, og hvor der ikke er en vej. Så da jeg lige har sovet på den, og ringet til min bestyrelseformand og snakket med min chef, som er min bror, så vågnede jeg der dagen efter og tænkte, vi har jo sagt, at vi vil derude. Så jeg var nødt til at sige ja. Og han var sådan lidt, det gør du bare. Og jeg tror ærligt talt ikke, jeg havde turde sige ja, hvis ikke jeg havde været i det her forløb i 2016. Og det mener jeg helt ærligt, fordi det gav mig som leder og virksomhedsleder et greb om, hvad der skal til for at prøve at navigere ind i fremtidens virksomhed. Hvordan den ser ud, og hvad der skal til i forhold til at omstille til en mere bæredygtig fremtid. Nå, lige kort om titlen, fordi jeg fik at vide, at jeg skulle tale om design og bæredygtighed. Det gør jeg med glæde. I virkeligheden er det allerede blevet adresseret. Og nu fortryder jeg at skrive, hvorfor er design afgørende? Fordi det, der er interessant, er jo, hvordan er det afgørende? Vi ved jo godt, det er afgørende. Så hvis I lige kan bære over med, at der står hvorfor, der skal ikke stå hvordan. Og jeg håber faktisk, at jeg i mit oplæg her kan komme lidt nærmere ind på, hvordan det er afgørende. Fordi det tænker jeg selvfølgelig, det er. Vi skal ikke snakke om pluspak. I har lige set en film. Og det var ret sjovt at se sig selv på den film. Jeg var helt rød på halsen af stress, fordi jeg havde ikke haft besøg i min virksomhed et halvt år, og lige pludselig stod der et filmhold. Og jeg kunne slet ikke være i det af begejstring og stress, og samtidig bare sådan, shit, jeg ville så gerne gøre det godt. Så der var en god film i dag. Så det var lidt sjovt at se. Og nu står jeg her i dag og har bare sådan glædet mig til at se jer fysisk. Og i virkeligheden fortælle historien, men jeg vil ikke bruge tid på det. Andet end jeg vil sige, at det som vi er stolte af, det er, at 10% af omsætningen består af produkter og løsninger, vi ikke havde for et år siden. Så, og hvorfor det? Det er, fordi vi har skruet gevaldigt op for vores innovation. Og det lyder måske ikke af meget, men for os er det rigtig meget. Og det betyder også, at der er et marked derude for nogle løsninger, som er mere bæredygtige end dem, som har fandtes i mange år. For ja, den her virksomhed har været i gang siden 1914. Nå. Hvis vi kigger ud i verden, så nogle af de ting, vi orienterer os imod i Pluspak, det er fremtiden. Og der har vi jo et værktøj i værktøjskassen, der hedder fremtidslinealen, som vi har lært i bæredygtig fremgang. Så det har med at stille sig ud i 2030, 2050. Hvordan ser der egentlig ud derude, for at kunne finde ud af at komme tilbage? Og det er et værktøj, som vi har haft stor glæde af. Så vi har været ude med kunder, men også internt at sige, hvordan ser der ud i fremtiden? Det vi ved, hvis man fremskriver befolkningstilvæksten, det er,
Jamen, vi er rundt regnet 10 milliarder mennesker i 2050. Det er mange. Det er rigtig mange. Og trods corona og det, at vi skal holde afstand, så vil vi faktisk rigtig gerne bo tæt i byerne. Og vi vil gerne være sammen, og vi vil rigtig gerne studere hen, hvor der er jobs, og det er der som oftest i byerne. Så det kommer til at være nogle kæmpe store gigacities, især i Asien, som allerede er ved at blive planlagt. Og det vi tænker, det er, hvis alle de her mennesker skal have mad transporteret ind til byerne, så skal de nok pakkes ind i en eller anden form for emballage. Og hvad kan vi så gøre i virkeligheden for at sikre, at alle den her emballage ikke bliver til affald, som folk bare vader rundt i for sit liv? Så det er sådan et scenarie for os. Hvordan kan vi undgå det? Hvordan kan vi sikre nogle bæredygtige modeller? Så ser vi på madspild. Madspild er et kæmpe globalt problem. En tredjedel af al verdens mad, til mennesker vel at mærke, der kan spises, går tabt hver eneste dag. Det er 1,6 milliarder tons fødevare om året. Det er en klat. Faktisk er det 8% af de samlede CO2-udledninger i verden. Og hvis madspild var et land, så var det verdens tredje største udleder af drivhusgasser efter USA og Kina. Så når vi gerne vil sikre, at maden når fra A til B og ikke går tabt, så er det ikke for sjov. Så er det, fordi vi mener det. Fordi vi mener, at vi kan være med til at bidrage til et væsentligt globalt problem, som vi er nødt til at håndtere. Så er der den her. Jeg nævnte det med plasten. Der skete jo noget, da vi første gang så den her hval i Norge blev sprættet op, og der var plast indeni, og vi alle sammen var rystet. Og hvis jeg ikke tager fejl, tror det var i 2017-18, der gik der noget op for os alle sammen, at der er et eller andet galt. Der er et eller andet galt med den måde, vi i dag bruger plast, kasserer plast, og i virkeligheden ikke får taget hånd om vores eget affald. Det er vi jo nødt til at forholde os til. Vi producerer ikke kun emballage i plast, vi producerer også i aluminium. Det er der også nogen, der har en masse holdninger til. Og vi sælger også emballage i papir og karton. Men plast som sådan har FN jo udnævnt som en af verdens største udfordringer for menneskeheden. Det kan man jo ikke sidde og overhøre. Og hvis man fremskriver plastforbruget til 2030-2050, så forstår man, at vi har en udfordring. Og hvem skal løse den? Nogen må gøre noget. Hvem er det? Vi tænker, at det er nok os sammen med alle jer. Og det er nok også politikerne. Det er nok også alle sammen i fællesskab. Den her har I set tonsvis af gange. For os, der var det forløb i Kolding. Det var en øjenåbner i forhold til egentlig at dobbeltklikke på, hvad er det egentlig for en spilleplade, vi ser på her? Flotte farver, intuitivt, lækkert, alle vil gerne have noget med det at gøre, men hvad er det egentlig for noget? Det her er jo de 17 verdensmål, som blev lanceret i 2015. Det ved I. Det har I set 10.000 gange før. For os, der betyder det, at vi var nødt til at forstå, hvorhenne i de her globale udfordringer, kan vi som virksomhed gøre den største positive forskel. Og så kan vi flippe den og sige, hvis ikke vi gør det, hvor vil vi så gøre den største skade, hvis vi ikke gjorde noget? Og vi fandt meget hurtigt ud af, at vi skulle fokusere på verdensmål 12, ansvarlig forbrug og ansvarlig produktion. Fordi at vi kunne se, at vi har styr på vores produktion. Vi er dansk virksomhed, dansk ledet, europæisk lovgivning. Alle har styr på ansvarlig produktion, heldigvis. Men hvad med forbruget? Hvad sker der med den her emballage, når den er solgt, og vi er glade, og vi kan se en omsætning, der kan tjekke ind? Vi kunne være ligeglade med, hvad der sker bagefter. Men ved at bruge designtænkning, så forstår man jo, at man er en del af et stort system. Og vi er som de facto underleverandør af et element, altså et produkt, en emballage, ind i verdens mest komplekse industri, nemlig fødevareindustrien. Nødt til at forholde os til, hvad der sker med emballagen i et af de 54 lande, vi sælger til. Der er kæmpe forskel på, hvad der sker i Sydkorea, i Australien, i Danmark, Norge. Så er vi nødt til at forholde os til. Så det her er et mindset, vi gik ind til opgaven med, og som designtænkning hver dag hjælper os med at tænke, jamen, vi kan jo synke ned i al dårligdommen og tænke, nogen må gøre noget. Eller skulle vi måske træde ind i det her handlerum og sige, hvad kan vi gøre? Hvad kan vi bidrage med? Vi har produceret emballage i over 100 år. Vi må have noget viden. Og den stolthed, der er i vores virksomhed, alle medarbejderne, som er passionerede og dedikerede, jeg tænker, man kan være det, ikke? De er dedikerede og passionerede omkring emballage til fødevare, har så meget at bidrage med, og så meget, vi kan hjælpe med, at vi tænker, det skal vi have forløst.
Og derfor har vi en forretningsstrategi i dag, som baserer sig på at differentiere vores produkter og services med henblik på reelt og skabe løsninger, som direkte kan levere værdi ind i verdensmål nummer 12. Til venstre, vores yndlingsmodel, som vi bruger, jamen jeg vil sige hver dag i pluspak, produktudviklingsværktøjet. Jeg tror alle medarbejdere i pluspak, de har været en tur rundt i den her. Vi har træningsdage og medarbejderdage, hvor vi træner de her værktøjer, fordi det er et mindset. Og vi har brug for, som Senja så fint fortalte i videoen, vi har brug for at involvere alle vores medarbejdere, for at sikre, at vi får al viden på bordet. Men hvorfor? Udover at det er en fantastisk teambuilding, så er det fordi, det er business. Det her er forretning. Vi skal forstå, at hvis ikke vi er med til at halvere madspild frem mod 2030, og hvis ikke vi er med til væsentligt at reducere affaldet, så har vi et problem. Så har vi et kæmpestort problem, om ikke andet i jeres opfattelse af os. Og i sidste ende er det jo forbrugerne, der køber vores produkter. Så vi er godt klar over, at en ting er opfattelsen af plast, opfattelsen af emballage. Noget andet er funktionen af emballage, som vi ikke kan komme udenom på grund af det samfund, vi har skabt. Noget andet er funktionen af emballage i forhold til at beskytte maden fra A til B. Så det her med at sige, kunne vi bare lukke vores virksomhed og sige, hvis der ikke var noget emballage, så var vi jo alle sammen glade. Vi var fri for at forholde os til plast. Det er bare ikke så enkelt. Og det er jo noget af det, man finder ud af ved at kigge ind i systemerne. Og jeg er glad for, at du introducerede ordet holistisk, fordi ja, det kan godt være, at det er sådan, det er lidt akademisk. Men for os er det her med den holistiske tilgang at sige, jamen, der er os, og så er der vores leverandører, og så er der vores kunder, og så er der hele affaldssystemet, som vores produkter har. Vi er simpelthen nødt til at komme hele vejen rundt i cirklen, ikke bare én gang, men flere gange og blive ved. Og ja, der er lidt positiv stress forbundet med det, ingen tvivl. Men der er jo ikke noget federe, at kunne dokumentere, at man faktisk er med til at levere værdi til verdensmål 12. Og ikke bare verdensmål 12, men delmål 12.3 og 12.5. Og grunden til, at jeg står her og også sagde ja til at tiltræde som formand for klimapartnerskabet, det er fordi, vi har dedikeret os til 12.8 også, som handler om at engagere andre og inspirere til at handle mere bæredygtigt. Og vi synes, det er så vigtigt, at det vil vi faktisk gerne investere i. Selvfølgelig har verden brug for en ny cirkulær plastøkonomi. Det siger sig selv. Der er formuleret sådan tre store transformationsstrategier. Og blandt andet i Danmark er der fire missioner, hvoraf en af dem i forhold til den grønne omstilling handler om at øge genanvendelsen af plast. Men hvis man kigger på det, så er vi dybt afhængige af at gentænke og redesigne plastprodukter, som vi kender i dag. Og det her er ikke kun emballage, det er alt plast. Cirka 20% af de produkter, der findes på verdensmarkedet, har potentiale til at kunne blive genbrugt, men ikke mere. Der er fødevaresikkerhed i vores branche for eksempel, der problematiserer genbrugsløsninger. Men vi arbejder på at få lovgivning på det område, så det bliver mere tydeligt, hvad man må og hvad man ikke må. Så kan man sige, 30%, jamen der skal virkelig noget innovation og redesign til på materialeniveau for at sikre, at det potentielt kan genanvendes i en eller anden form. Kemisk måske. Nedbrydes helt ned på keminiveau. Og så er der så et potentiale. 50% af de produkter, der findes i markedet, vil kunne genanvendes med de rette teknologier. Vel at mærke, hvis alle de her designmæssige greb bliver gjort på produktniveau. Så potentialet er 50%. I Danmark, der er potentialet i forhold til klimaforandringerne, at hvis vi bare genanvender halvdelen af den plast, der kommer ind i husholdningsaffaldet, så vil vi spare 700.000 tons CO2. Og det er derfor, der blev indført eller besluttet en affaldsplan i forsommeren, fordi det potentiale vil man gerne høste, og det giver bare god mening. Hvorfor det? Fordi den verden, vi har skabt, og som er blevet skabt igennem mange årtier, og siden jeg blev født i 70'erne, med et øget forbrug og velstand, den er ikke bæredygtig. Klimakrisen er en ressourcekrise. Det er en affaldskrise. Så ja, det er ikke en sort svane. For vi ved det godt. Og derfor er tiden til at skulle gentænke den her brug og smide væk kultur. Og den skal udfases.
Det er da ikke bare lige noget, vi kan fikse pluspakke. Det er jeg fuldstændig med på. Men vi kan jo godt være med til at pege på behovet, og ikke mindst potentialet i at omstille til en mere cirkulær økonomi. Det handler om god husholdning af verdens ressourcer. Så enkelt kan det siges. Vi har simpelthen ikke råmaterialer nok i verden til at blive ved med at forbruge, som vi gør i dag. Nå, det har jeg sikkert hørt mange gange. Det væsentlige er at forstå, at der faktisk ligger et enormt potentiale i den cirkulære økonomi, som åbner op for muligheden for, at vi kan designe produkter, som holder længere tid. Vi skal kunne genbruge nogle produkter. Vi skal i hvert fald som minimum sikkert kan genanvendes. Vi skal mindske spild i produktionen. Vi skal selvfølgelig sælge adgang til deling. Det kan godt være, at det ikke lige er møbler. Men jo, hvorfor ikke? Vi skal ud af den her tankegang med, at vi bare kan tage og bruge og forbruge og så smide ud. Det er simpelthen ikke i orden. Og det er der flere årsager til. Og nu kan jeg godt mærke, at nu begynder jeg at varme lidt op. Men det, jeg vil sige, er, at en af de ting, som jeg havde brug for der i november sidste år, da klimapartnerskabet blev nedsat, det var at sige, hvad er det egentlig, vi kigger på? Hvad er det for en opgave, vi har? Uden at ane, hvordan man skal komme i mål med den. Her 3 måneder leverer nogle anbefalinger til regeringen, som kan reducere Danmarks CO2-udledning med 70%. Og så kan det være. Kom i gang. Det gjorde vi. Og jeg var glad for, at jeg havde værktøjer med fra designskolen, fordi det at tænke, vi er nødt til at have en vision. Vi er nødt til at hurtigt finde ud af, for samlet folk, finde ud af, hvad er det, vi har, vi allerede ved, og hvad er det, vi ikke ved. Så hvad skal vi nå at finde ud af, og hvordan skal vi afrapportere, hvordan skal vi engagere 6.000 virksomheder, som ligger i affalds- og vandsektoren, i at komme med deres input. Men det var den ene ting. Det, jeg synes, der var det allervæsentligste, det var, at vi stod på skuldrene af mange års forskning og viden omkring cirkulær økonomi. Men det var første gang, man kobler klimapotentialet i det cirkulære til hinanden. Og det, der overraskede mig, og som jeg rigtig gerne vil understrege, det er, at vi taler jo vildt meget om grøn energi og omlægning til vedvarende energi. Og det skal vi også, for vedvarende energi og reel energieffektivitet kan reducere cirka halvdelen, 55% af de globale udledninger. Men hvad med resten? Resten skal komme fra de materialer og produkter, den sofa og den emballage og jeres tøj og de borde og alt det, vi omgås. Det er materialer, der er blevet produceret af en eller anden råvare. Og der er bundet cirka halvdelen af den energi i verden, som vi selvfølgelig også skal reducere, hvis vi skal reducere CO2. Det er alligevel en klat. Så det skal vi selvfølgelig tage højde for. Det er ikke lige det, regeringen synes er mest spændende at tale om. Fordi mange af de her materialer kommer uden for Danmarks grænser. Så der er ikke den store lydhørhed. Men man skal jo ikke bede om input, og så regne med, at man ikke får det. Øj, jeg har travlt nu, kan jeg se. Jeg skal gøre det hurtigt. Cirkulær økonomi er afgørende for, at vi lykkes. Og vi var nødt til at have en vision, der sigtede så højt, at jeg var klar over, at regeringen ville lytte og tænke, det må vi heller lige forholde os til. Derfor siger vi, at Danmark skal være verdens førende cirkulær økonomi, der viser vejen til klimaneutralitet i 2050. Jeg tror, jeg blev buet ud af det lokale der første gang, det blev hørt. Ikke? Men pyt med det, så har man da fået opmærksomhed på en vigtig sag. Og det, der er det væsentlige her, er, at der kommer over 300 input, som vi konsoliderer ind i 14 indsatsområder. Og jeg er bare nødt til at sige, at de allervæsentligste indsatsområder, de kræver gentænkning, nytænkning, innovation og ikke mindst design af produkter, systemer, løsninger, som er anderledes end dem, vi kender i dag. Rigtig mange virksomheder er godt i gang. Det her er et oversigt over globale virksomheder, opgjort i en analyse, der fortæller noget om, hvor virksomhederne fokuserer. Og som I kan se, der er 32%, der designer produkter, som kan genanvendes. Det er super fint, men rigtig mange andre er jo i gang med at undersøge andre forretningsmodeller. Og det skal vi også have hjemme. Og der skal alle incitamenter i brug for, at virksomheden kan få både hjælp, men også årsag til at komme i gang. Fordi jeg er overbevist om, at det er et vilkår for fremtidens forretning, at man evner at integrere bæredygtighed ind i sin forretningsmodel. Så der er kun et, og det er at komme i gang. Det kræver en masse af os alle sammen, og derfor er design thinking også fuldstændig oplagt. Det handler om at finde ud af, hvor det er, man skal hen, men i hvert fald samarbejde,
beklager, det er sådan lidt dårlig, kan man sige, kvalitet i skriften, men selvfølgelig skal der være nogle rammebetingelser, som gør det muligt at arbejde cirkulært. Og vi skal have, kan man sige, en produkt, forbrugsmodeller og æstetik, som vi vil acceptere. Nynne, du var lidt i tvivl om, du ville have den her sofa der, ikke? Eller om du mente, du kunne håndtere det hjemme i familien. Ja, det kan også godt være, at dem efter dig, hvis du havde sofaen, ville tænke det samme. Ja, det er helt sikkert. Ja, ikke? Og det der med at indgå de modeller, vil vi det? Det er jo en af de helt store barriere. Hvad skulle der egentlig til, for at jeg tænker, den sofa skal jeg have? Det er ikke utænkeligt, men hvad skulle der til? Det kræver jo, at der er en, der stiller spørgsmålet. Hvad skulle der egentlig til? Det er designtænkningen. Og så er der alle også virksomheder. Vi skal ikke bare have det som nice to have. Det her, det handler om kernestrategier. Det handler om at forstå, hvordan fremtiden ser ud i 30, i 40, i 50. Og hvor man projicerer sig selv hen, hvis ikke man gør noget anderledes. Så mit primære budskab, udover at tale meget varmt for designtænkning som en ledelsesmæssig kompetence i enhver virksomhed, så er det, at vi alle skal gøre os umage for at designe en ny cirkulær, kan man sige, ressourceøkonomi, der både er grøn og bæredygtig, fordi vi kan ikke andet. Vi kan ikke andet. Vi bor på et ressourcefattigt kontinent, Europa. Vi er nødt til at tænke det, vi i dag definerer som affald, som ressourcer, der kan indgå i nye produkter, nye services, nye forretningsmodeller. Ellers så taber vi sutten. Så det var egentlig, hvad jeg ville fortælle om, at jeg er super glad for, at design og designtænkning er en del af, kan man sige, det fokus, som Europa også skal fremme fremadrettet. Ursula von der Leyen havde en åbningstale, det vil bare lige runde af med, i september, tror jeg, hvor hun netop fremhævede, at Europa som kontinent har kæmpe muligheder for at integrere design i forhold til at forløse det potentiale af en cirkulær økonomi. Og det er fordi, at vi er nødt til det. Det er også en god forretning. Så jeg bare opfordrer alle til at komme i gang, og måske dykke lidt ned i de værktøjer, der rent faktisk findes i forhold til at teste det, og prøve det af, og dedikere sig til innovation, nytænkning og reelt omlægning af de systemer, vi har i dag, for det vi brug for. Det var det for mig, tror jeg. Camilla, jeg har tidligere talt med Irmas direktør, som forfølger de samme dagsordner, men som også nogle gange føler, at han er en catch 22, fordi han vil gerne bringe friske varer ud til sine forbrugere, og til det formål bliver han nødt til at bruge plastik. Og derfor har han svært ved at løse begge dagsordner på én gang. Ja. Føler du egentlig, at du med det produkt, I har, altså sidder i den samme catch 22, når man gerne vil undgå at spille med? Ja og nej. Der er kæmpe forskel på, hvordan opfattelsen af emballage er, og så den reelle funktion. Og for os er det super vigtigt, også når vi rådgiver Irma og andre, at sige, at man er nødt til at skille de to ting ad. Mm. Orientere sig mod det selvfølgelig, men hold fast i, hvad der er god fornuft, og hvad der de facto er en bæredygtig løsning. Og det er altså, at materialer bliver holdt i cirkulation igen og igen. At vi så i Danmark ikke har teknologierne endnu, fordi den danske regering ikke har valgt at investere i det og stille som krav endnu, det er jo bare ærgerligt. Og der har vi selvfølgelig andre lande der foran. Så hvad vil jeg sige? Det handler om både systemet, som kan man sige, emballagen, plasten skal indgå i, men det handler selvfølgelig også om materialevalget. Ja. Men vi må bare ikke være så glade for at det, vi tror, der er det rigtige, hvis det de facto ikke er cirkulært eller bæredygtigt. Mm. Så det handler også om at stå lidt imod de hurtige løsninger. Det er ikke altid de rigtige. Det er svært. Så er vi i en situation, hvor det er lidt et tricky sted? Ja, men vi synes, det er transparensen i dataen og dokumentationen og faktaen, der er det vigtigste at lægge det frem. Og så har vi truffet strategisk valg, der hedder, det er den her vej, vi går, for vi kan se, at systemet skal nok komme. Og det er jeg også glad for, at man vælger at investere i genanvendelsessektor i Danmark, fordi ja. Det har vi brug for. Vi er jo ikke i mål, det er jo ikke perfekt. Det er også vigtigt at sige.
Det her er en omstilling, vi er på, og jeg kan bare godt lide at understrege, at når man skal omstille sig, så betyder det jo, at man skal lave noget anderledes. Mm. Men Camilla, hvad var det så, der skete, da du i 2016 kom ind på designskolen og fik blikket op for de her processer? Fordi det er jo helt normalt at have, at vi er ingeniører, måske endda jurister og økonomer også, der er med til at præge ens virksomhed, hvis man er bundlinjeorienteret, det er man jo som udgangspunkt. Men hvad var det, du kom i kontakt med, som de traditionelle faggrupper ikke kunne bidrage med til din virksomhed? Ja, og nu kigger jeg på mine kolleger, fordi vi har virkelig talt om det mange gange. Jeg tror, det var en måde, som der blev sagt i videoen også, at få noget en værktøj til at navigere i det, der kunne føles som kaos, nemlig at man skal forholde sig til en masse uden for ens egen virksomhed. Det at få nogle helt konkrete værktøjer til at kunne favne usikkerheden, og kunne favne dialogen om fremtiden, som ingen af os ved, hvordan det ser ud. Så vi fik vel i virkeligheden et kæmpe boost på lyst, vilje, indsigt i, at vi skal bare i gang. Altså, vi skal være modige og tænke stort og komme i gang. Ja, for det der med at komme i gang, Har nemlig læst om i nogle artikler, du har beskrevet, at I lavede nogle lynhurtige mock-up-modeller af noget emballage, som vi så fik nogen til at hjælpe jer med at bruge og sende ud til brugerne osv., hvilket var enormt grænseoverskridende for jer. Ja. Og det var jo også det, Christian adresserede før. Inddrag brugerne i processen. Så dem har I fået trukket tættere på virksomheden? Ja, det har vi. Men var det en grænseoverskridende oplevelse? Jamen, det lyder jo helt åndssvagt, men det var det faktisk, fordi vi er enormt professionelle og dygtige til det, vi laver. Så vi vil gerne investere 2, 3, 6 uger i en fed prototype, som er lige øjet som salg og stolt af, at vi kan gå på messe med. Og så i Kolding på en halv time, så havde vi jo klippet klistret, og lige pludselig, bum, så havde vi en prototype. Og den der følelse af, at det kan vi jo ikke vise til nogen kunder. Altså, de må tro, at vi er åndssvage, at vi arbejder i en børnehave eller sådan noget. Så det var jo det her, det var det der grænseoverskridende. Det var faktisk at sige, at måske var det en rigtig fin måde at illustrere en idé på, og faktisk spare alle de ressourcer og de investering, vi gør i et testværktøj osv., fordi vi kunne faktisk lige klippe klistre. Og det lyder så banalt, men det var bare for os som sådan en, lidt traditionel, hæderkronet, stolt virksomhed, og nå dertil at gå ned i teknisk afdeling og sige, nu skal I høre, vi har lige klippet klistret lidt. Nå, har I det? Ja. Er det sådan, vi gør det nu? Ja, og sådan lidt, hvad der er vejen med deres kompetencer. Så det var jo noget med at ture lege og i virkeligheden have det sjovt med det på en involverende måde. Det forløb var vi igennem i mit team, og så tog det os 2 år at komme hjem og få den der playfulness ind i vores virksomhed, der gør, at vi i dag tør stille os frem, og jeg tør stille mig i spidsen og sige, ja, vi er på vej, vi er ikke i mål, det er godt nok, men vi kan se horisonten, og vi går den her vej. Altså med al den usikkerhed, som ligger i det, at tro på det og vide, at vi har truffet en beslutning. Altså, ja. Camilla, tak for dit oplæg, og alt muligt held og lykke med arbejdet i klimapartnerskabet og virksomheden som sådan. Tak skal du have. Nu holder vi en lille kaffepause frem til klokken 10:40, og når vi er et lille stykke inden den kaffepause, så sætter vi en video på, ikke mindst til jer, der kigger med derude, så I også har noget at kigge på, mens I drikker jeres kaffe. Det er en virksomhed, der hedder Neat, som laver videoløsninger og AV-løsninger, som I får en lille introduktion til. Men lad os lige tage en lille pause her, og så kommer der altså en video. God fornøjelse.
Jeg hedder Michael og er direktør i NIT. NIT ligger i Horsens. Vi er 18 medarbejdere. Og vi gør det nemt at præsentere i mødelokaler rundt i verden. Den der følelse af frustration, når man ikke helt kan komme til at præsentere og kan ikke finde de rigtige kabler, kan ikke helt få præsentationen til at komme op på skærmen. Det er det problem, vi lever af at løse. Vi har arbejdet med design thinking i snart 10 år. Vi kommer fra at være en udviklingsdrevet virksomhed, meget teknikermindet. Men DNA'et i virksomheden har altid været at tænke udefra ind. Altså, i virkeligheden lavede det, vores kunder de efterspørger. Og de sidste 10 år har vi så arbejdet med design for at få et fælles sprog omkring værktøjerne, men også tilgangen til det. Og de sidste 3 år har vi i virksomheden gennemgået en forandringsproces fra at være en udviklingsvirksomhed til at være en designdrevet virksomhed med fokus på brugerne og med fokus på idéudvikling. Det vi har fået ud af at deltage i design i praksis på designskolen, er, at vi har fået et fælles sprog i virksomheden omkring design. Men mest af alt har vi fået nogle fælles værktøjer, vi kan bruge løbende. Det har egentlig bidraget til en designkultur, som for mig er det, der har gjort hele forskellen i implementeringen af design thinking. En del af de produkter, vi har på markedet i dag, som er, vi har lavet ved hjælp af designprocesser, er jeg ret overbevist om, at vi ikke var nået frem til, hvis vi ikke havde kørt en iterativ designproces i det her, hvor vi havde været ude undervejs og teste, om det er det rigtige produkt til den målgruppe, vi sigter på, om produktet har de rigtige features, om vi kan formå at sælge det her produkt til den målgruppe, altså teste markedet af også. Hvis vi ikke havde gjort de her ting undervejs i, bare for at tage nogle sådan lavt, for mig lavt hængende frugter, ikke, på de produkter, vi har på markedet nu, så er jeg ret overbevist om, at vi ikke havde de produkter på markedet nu. Og de produkter, vi har, synes jeg, performer ret godt og gør det ret godt. Så i hvert fald, jeg kan jo ikke sætte kroner og øre på, men på den front, på produktfronten, gør det for mig en klar forskel. Og oven i købet, så gør det jo også en klar forskel samarbejdsmæssigt i NIT. Fordi når vi laver et eller andet, som jeg sagde før, et projekt, det kan være digitalisering. Denne der interne bliven enige om, hvad det er, vi skal arbejde på, er jo mega meget værd, fordi det gør jo, at vi ikke står på et eller andet tidspunkt midt i et projekt, og så den ene, han siger, hvorfor gør vi sådan her? Fordi jeg synes faktisk, det var federe, hvis vi egentlig arbejdede derhen imod, eller jeg troede, at vi arbejdede i den retning. Men det er vi blevet enige om, og det har vi discoveret, hvad der var det rigtige at gøre. Og så er det ikke længere mit argument mod dit argument, vi arbejder med, men hvad er der det rigtige for kunderne at gøre. Og det er for mig i hvert fald et meget vigtigere argument at arbejde med. Vi bruger design i praksis i vores hverdag til at udvikle idéer og arbejde med brugere. Men vi bruger faktisk også design i måden, vi laver strategi på. Vi bruger design i vores opfølgning på projekter. Vi bruger rigtig meget double diamond tilgang, så alle projekter ligger ind i de forskellige faser, uanset om det er et produktprojekt, eller om det er et marketingprojekt, eller hvilket projekt det er. Så vi bruger faktisk design tværfagligt i hverdagen. Og så bruger vi design enormt meget til at løse udfordringer. Og ovenpå det, så er hele mindset i virksomheden ændret til at være udefra ind, hvor vi tidligere i vores udviklingsmindset var meget inside out. Design thinking har haft en enorm positiv effekt for vores forretning. Det, der har gjort den største forskel, er faktisk, at vores sådan strategiske udfordring har vi valgt at sige, at vi vil være dem, der viser, at design er en god forretning. Så mange af de produkter, vi er kommet frem til eksempelvis, jamen dem er vi blevet meget skarpere på. De kan mindre og har færre funktioner og er meget skarpere på, hvilke applikationer og brugere, der skal bruge dem. Og det har vist sig at være en vigtig del af vores skalering af virksomheden. Ja, velkommen tilbage, mine damer og herrer. Vi er rykket over i den bløde afdeling.
Og det er vi, fordi at vi skal have et interview om, hvordan vi håndterer det her design i praksis i en coronatid. Den virksomhed, som jeg lige nævnte der, som I mødte, det er en virksomhed, som producerer AV-løsninger, som I også kunne se, og som altså har haft gavn af designtænkningen, virksomheden Needs. Nu skal I se en video med Easyfood. Hovedpersonen, direktøren, Flemming Pås, han sidder her ved siden af Christian Basser, og vi skal diskutere lidt senere, hvordan I har håndteret coronakrisen, men skal vi ikke lige først se en præsentation af, hvad Easyfood producerer? Mit navn det er Flemming Pås, og jeg er administrerende direktør her på Easyfood. Vi laver brødbaserede convenience-produkter og nogle kager, lækre kager. Vi er ca. 160 medarbejdere her i virksomheden, og vores primære kunder det er convenience-området, coffee shops, tankstationer og lignende. Vi er 20 år gamle, faktisk her den 1. december. Der hvor vi sådan for alvor begyndte at arbejde med design, det var omkring 2010. Før det, kan man sige, der havde vi arbejdet rigtig meget med antropologer og brugerdreven innovation. Men vi kunne se, at det her med design og designtænkning, det passede bedre til os som virksomhed. Så derfor så gik vi ind i Design to Innovate helt fra starten af. Faktisk næsten før, at det blev etableret igennem det, der hedder Syddansk Erhvervsforum dengang. Så har det ligesom udviklet sig derfra, hvor vi startede med ligesom at være meget aktive, skal vi sige, ud mod markedet. Og senere blev det også, kan man sige, ind i vores eget hus, hvor vi blandt andet var med i det, der hedder bæredygtige forstyrrelser, og også noget, der hedder holistisk produktionsforståelse. Så vi også begyndte at arbejde med design, skal vi sige, ind i vores hus. Jamen altså det her samarbejde, vi har haft omkring design i praksis, jamen det har været virkelig godt for os. Jeg vil sige, måske især den del, der har vendt ind mod os selv, fordi det her med at arbejde med den brugerdrevne del, den er måske, det giver lidt mere sig selv. Men det indadvendte, det har været godt for os. Blandt andet det her med at se vores egne, for eksempel produktionsassistenter, som brugere, og på den måde ligesom tænke dem ind i, når vi skal have nyt udstyr og andre ting. Og også få den her holistiske tilgang til, hvordan vi arbejder internt. Så jeg vil sige, der har været nogle meget konkrete ting, som måske handler allermest om, at hvis man spørger de samme mennesker, så får man de samme svar. Hvis man spørger nogle nye mennesker, så får man nye svar. Og det er her, vi har gjort meget brug af designerne og deres tilgang, mere end måske det, man normalt vil gøre i en produktionsvirksomhed, at kigge på ingeniører og økonomer. Altså den måde, vi bruger design på, det er jo alt lige fra vores strategi, hvor vi arbejder med Model Business, Model Canvas, som jo er sådan et strategilæret, som bliver udarbejdet efter designmetoderne, til at vi også bruger det i vores projektstyring, hvor vi egentlig har udviklet lidt vores egne systemer, eller det er faktisk vores designer, der har udviklet dem til os. Så man kan sige, at den måde, vi arbejder med design i dag, jamen det er, at det er blevet en helt naturlig del af vores kultur. Så det er lige fra strategi til vores projekter, der skal udføres, kan man sige, i praksis, og til hele vores tankesæt omkring brugerinddragelse osv. Så det bliver en vigtig del af vores kultur. Jeg tror på, at design har en kæmpe betydning for vores bundlinje, og det har det, fordi at det får os til at gøre tingene på en anden måde og få vendt tingene lidt på hovedet indimellem. Og vi arbejder rigtig meget med en differentieringsstrategi, hvor vi gerne vil være anderledes end alle de andre. Ikke bare for at være anderledes, men for at være anderledes på en god måde og en værdiskabende måde. Og det synes jeg er, at design er med til at gøre for os, sådan så vi kan differentiere os for dem, som måske vil være vores konkurrenter normalt, simpelthen ved at gøre tingene anderledes.
Så vidt er altså Flemming, jeres virksomhed sådan generelt. Det vi skal tale om nu her i det næste kvarter, det er, hvad gør man i en krisetid? Hvordan kan man bruge designtænkning i en krisetid? Flemming, nu har vi lige fået en indflyvning til, hvordan I bruger det generelt, og hvad jeres virksomhed handler om, og hvad I producerer. Men hvordan brugte I coronakrisen til at komme videre? Hvad skete der i jeres virksomhed under corona? Jamen altså, den 11. marts var en forfærdelig dag, fordi at det alt så ud som om at det alt så rigtig sort ud, som vi kan høre, så vores kunder, det er den ene halvdel, det er kunder, der socialiserer på caféer og går ud og hygger sig, og den anden del, det er dem, der er på farten, enten fordi de er ude at handle eller køre ind på tankstationer, og det var ligesom om, at den del, den stoppede lidt brat. Ja. Så den 12. marts, der kom det flere aflyste ordre, som der kom nye ind, og faktisk i april måned, der kørte vi indeks 20. Så det var noget af en brat overgang, og især fordi, at vi er sådan set en virksomhed, der er vant til at have vækst, og det er det, vi kigger ind i. Så det så ret sort ud. Og så man gør en klog mand så? Jamen altså, man kan sige, at det, som jeg tror, de fleste de tænker i sådan en situation, og det gjorde vi selvfølgelig også, det er, at vi skal jo på en eller anden måde begrænse ulykken så meget som muligt. Men det, som vi nok gjorde, som var anderledes, det var, at vi tænkte også, at vi er også nødt til at tænke fremad i det her. Så vi delte egentlig vores virksomhed lidt i to, så vi havde nogen, der ligesom skulle stoppe udlykken og tænke på økonomi, og hvordan får vi tilpasset, og alle de her ting og sager. Og så satte vi faktisk et andet hold i gang med at arbejde med, jamen, hvad kan vi bruge det her til? Hvad kan vi gøre? Er der nogle muligheder i det her? Ja, for der var jo nogle gamle idéer i skuffen, som vi så heller ikke rigtig havde fået gjort noget ved, men som vi blev nødt til at handle på. Det er fuldstændig rigtigt. Vi har altid flyttet os derhen, hvor forbrugerne var. Vi har haft vækst ved eneste år, undtagen et år, det var da lukkeloven kom. For der flyttede nogle af de forbrugere, som vi handlede med, de flyttede sig fra tankstationerne over i discountbutikkerne. Folk på farten, der skulle have et eller andet hurtigt at spise. Og det reagerede vi på, ved at vi så fik vores varer over i discountbutikkerne. Det vi så her dengang, det var jo, at nu var forbrugerne altså flyttet sig et helt andet sted hen, nemlig hjem. Og der har vi ikke haft nogen direkte linjer, så derfor er et af de her projekter, der blev støvet af, og som vi fik en af vores dygtige designer til at tage sig af, det var, hvordan får vi så bragt vores produkter hjem til dem. Ja. Og det er sådan et projekt, som vi kører i øjeblikket, og som man kan sige er udvikler sig til mere end bare en corona business case, men vi forventer næste år, at vi får etableret os, så vi kan levere varer ud til slutkunderne direkte. Og Flemming, det her med at dele virksomheden op i en krisetid og sige, okay, der er nogen, der redder stumperne af det eksisterende marked, der er nogen, der kigger videre. Det gætter jeg på også af noget, I har lært blandt andet her i Kolding. Altså, hvordan vil du beskrive hele den designtænkning, som I har lært her, og som det også lyder som om, I har været i gang med egentlig i mange år, til den krisestyring, som I skulle igennem? Jamen altså, man kan sige, at det er jo en del af vores DNA, og så derfor har vi også opsøgt, og som jeg sagde, været med lige så snart, at der var nogle designer, der gad at høre på os i starten. Da man tænkte rigtig meget design kun som formgivning, der var det lidt svært. Men derfor så har vi egentlig været med lige fra starten i Design to Innovate. Og det har jo været med til at understøtte vores kultur. Vi har det jo sådan lidt, at vores strategi og vores kultur skal helst hænge sammen. Så ved vi, at vi flytter os. Og alt, hvad vi kan gøre, der bidrager til at udvikle vores kultur, og det var jo blandt andet det her samarbejde med Designskolen og deltagelse i Design to Innovate og andre projekter, det har været med til at udvikle vores kultur. Og så der, hvor vi ligesom satte, skal vi sige, ekstra meget gas på, det var det, vi begyndte at ansætte vores egne designere, sådan så at de kunne komme ind med nogle kompetencer og udvikle vores kultur endnu mere. Ja. Så på den måde vil jeg sige, at det med at tænke på den her måde, det er nok meget normalt. Altså det her med, at vi asfalterer vejen samtidig med, at vi kører på den. Og, og,
Og et af de andre eksempler, det var jo også, at alle de store udstillinger, de blev annulleret, og vi stod der og havde lavet messeudstyr og alverdens ting og sager, finder så ud af, jamen vi skal da lave livestream, bygger, hvad skal vi sige, messerne op hjemme i vores innovationsområde og kører livestream. Finder ud af, at der er rigtig mange, der ser på de her livestreams, men der skete sgu ikke andet. De købte ikke produkterne alligevel, der var stor interesse. Okay, hvad gør vi så? Jamen, så lejede vi en food truck og kørte ud, dengang vi kunne få lov til at besøge kunderne, komme ud til dem og vise dem, hvad de skulle, og så begyndte de at købe. Ja. Så jeg tror, det er mange af det der uforudsete, som vi snakker om. Ja. Det er vigtigt. Og Christian, vi snakkede også ganske kort om det indledningsvis. Altså det intuitive, når man er i krise, det er at standse ulykken og måske fyre nogle medarbejdere og få nogle færre udgifter, når man tydeligvis også har nogle færre indtægter. Det kan være noget mere mod at sige, okay, vi ansætter en designer, eller vi prøver at speede op på de her processer. Men hvordan kan I blandt andre være med til ligesom at gøre de her eksperimenter, som det jo er, man skal ud i, måske mindre risikofyldt eller mere håndterbare? Det var et godt spørgsmål. Jeg synes, det er et super godt eksempel. Nu kan I høre mig? Ja. Det her med at holde to fuldstændig modstridende idéer i hovedet på samme tid, og alligevel gøre det, ikke? Altså stop blødningen, håndtere tingene, optimere, og samtidig stille spørgsmål som, kunne vi ikke det her, eller hvad nu hvis, lad os bare prøve det, og virker det her ikke, så prøver vi noget andet, men vi bliver ved med at prøve. Og det er jo eksempler som dem, som kan inspirere andre virksomheder til at sige, vi skal faktisk kunne begge dele. Vi skal have sikker drift, og hvis driften er udfordret, skal vi optimere den alt det, vi kan. Og samtidig skal vi spille os selv det spørgsmål, hvad er den næste drift, eller hvad er det næste, vi skal gøre? Ligesom Camilla, der fortalte om de 10%, der hvert år kommer fra innovationer og nye løsninger i Pluspakke. Så det er jo det mindset, kan man sige, som design kan. Og det design især kan, er jo netop at fjerne noget af risikoen. Fordi det er jo risikofyldt, det her med at træde ind på ukendt land. Og hvis man så skal bruge 6 måneder eller 12 måneder på at udvikle det lave, den perfekte strategi for foodtrucken, ikke? Og bruge 12 måneder på det, og hvad farve skal den have, og hvor skal vi købe den, eller lege den hen af, osv. Men det der med handlekraften. Handlekraften, I siger, nu prøver vi det bare. Ja. Og det værste, der kan ske, hvis vi gør det hurtigt, det er, at vi lige har spildt et par dage på det, og virker det ikke, så prøver vi noget andet. Ja, det kan også være, at man synes, man spilder noget anseelse ude hos kunderne. Men det er jo det, man skal huske på, og det er jo det, der så kontraintuitivt, for nu at sige det med det ord. Altså, man tror jo, som Camilla også pegede på, at det at være legende, være nysgerrig, være lidt ufærdig, det er sådan uprofessionelt. Mm. Og det har jeg hørt igen og igen og igen de sidste 10-15 år, jeg arbejder med det her område. Og i virkeligheden sker der jo det, at når man er ufærdig med noget, bare prøver noget, er lidt rå i kanten, og deler det, det er jo faktisk en sårbarhed, man viser sine kunder, sin partner, sin leverandør osv. Og det inviterer jo ind til at skabe noget sammen. Det vil sige, at hvis noget ser ufærdigt ud, så får man jo som menneske, lad os sige som kunde eller som samarbejdspartner, lyst til at være med til at gøre det bedre. Ja. Og det vil sige, at der er ikke noget så godt som at være ufærdig og lejende og åben og nysgerrig til at invitere andre ind til at være med. Ja. Og det er det, design handler om. Men Flemming, hvad siger du til det her? Altså, kan du genkende både den der position, men vi vil enormt gerne levere et færdigt produkt, som bare rammer plet. Mm-hmm. Og så samtidig, altså, har I også mødt en åbenhed hos jeres samarbejdspartner i forhold til at være med og lege med? Ja, altså i den grad, at vi valgte så også bare for at skabe noget opmærksomhed, og så siger vi sender sgu en pressemeddelelse ud, og så fortæller vi om det her. Og det var jo også selvfølgelig for at se, hvordan reagerer markedet, hvordan reagerer vores kunder på det. Og det der jo faktisk skete, det var, at vi fik rigtig mange henvendelser lige pludselig, fordi vi jo egentlig var ude og sige, jamen nu prøver vi det her. Og flere af dem, som vi har haft kontakt med, det er jo faktisk nogle af dem, der hjælper os nu til at komme videre. Mm. Så jeg synes, at der er en... Men synes du, der er en sårbarhed i den proces også? Jeg synes, der er en selverkendelse eller en erkendelse af, at vi har sgu et problem, så vi hjælper os med det. Altså på en eller anden måde, så jeg vil nærmere kalde det åbenhed. Ja. Og jeg vil sige, at man kan bruge mange ord om det, men det er jo netop åbenhed, altså man kan også kalde det transparens, det her med at vise sine brugere, omverden, kunder, partnere, hvad man har gang i, hvad man går efter, hvad man vil. Altså hvis ikke man gør det, hvor skulle de vide det fra? Yeah. Hvordan kan de byde ind? Mm. Men jeg tror, grunden til, at mange ikke gør det, ikke tager det skridt, det er, at man er jo bange for, hvad der vil ske. Mm. Hvad nu hvis folk vil synes, at det der er netop ikke færdigt, eller det er ikke professionelt, eller det ser ikke så lækkert ud, det plejer at se ud, eller ved de overhovedet, hvad de har gang i?
Og det er igen, der er en ryggradsreaktion i mange virksomheder på, at selvfølgelig vil man gerne være perfekte, ja. Og man vil gerne have kontrollen. Jamen, du skal jo også ud og tage penge for det der skrivebord, ikke? Jo, det skal du jo, og det gør, at du tager lidt mindre for det, fordi det er lidt den prototype, end du ellers ville gøre. Du er selvfølgelig i en salgssituation. Jeg tænker bare, at der ligesom ligger måske nærmest en form for ny professionalisme i at være designdrevet, og dermed være inviterende, være åben. De virksomheder, der omfavner det, det er jo dem, vi kan se, der vinder. Ja. Men der bliver vel heller ikke mindre af det her i fremtiden. Altså, vi kender alle sammen historien om Nokia, der gik fra at være en fantastisk telefonproducent til en dårlig smartphoneproducent, ja. Og derfor krakket i løbet af ganske kort tid. Alle kender de der fortællinger. Og omsætningshastigheden i erhvervslivet bliver vel bare større og større. Så jeg mener, i virkeligheden er ledelse i dag jo kriseledelse, kronisk på en eller anden måde. Jeg tror faktisk man kan planlægge sig ind i mange af de her ting ved at være man kan godt planlægge det uforudsete på en eller anden måde og bygge nogle processer op som kan håndtere dem. Hvordan gør du det? Jamen det gør vi altså lidt ved at vi arbejder eksempelvis med modeprodukter og trends produkter der hvor man kan sige hvis det er en trend så tager det 7 år så er det lidt nemmere at både tænke investeringer ind og så videre, men så arbejder vi også med modprodukter. Det kan være, at det er bare et år, og så er de væk igen. Og der får vi bygget nogle processer op, som kan håndtere det. Det vil sige, at så har vi nogle samarbejdspartner, som måske kan levere de her produkter. Vi laver jo ikke store investeringer, hvis vi kan se et produkt, det er på et år, og så er det væk igen. Så jeg tror faktisk, man kan godt planlægge, man kan godt strukturere kaoset. Ja. Jeg synes, det er så klart sagt. Altså i virkeligheden kan man sige, at i stedet for som virksomhed at være overvejende fokuseret på, hvad det er, vi skal, så hjælper design ind til at skifte fokus til, hvordan vi skal det. Og det vil sige, at planen er, at vi ved, hvordan vi gør, når der kommer noget uventet. Og vi ved, hvordan vi gør, når vi får lyst til at skabe noget nyt. Og det her hvordan, som har også været en rød tråd her til formiddag, det er jo nøglen. Design er jo et udsagnsord. Det er handlekraft, det er en måde at gøre ting på, det er en måde at skabe på, det er en måde at engagere sig på, det er noget at prøve af på, at lære på. Og det med at få nogle greb, nogle værktøjer, nogle mekanismer, nogle rammer, der er mange modeller i spil, ikke sandt? Men de har det til fælles, at de hjælper en med hvordan. Ja. Og så kan man håndtere, uanset hvad for et hvad, der må ramme en. Og det vil sige, at det uventede ikke bliver til en krise, præcis. Men bliver til en konstant måske, som er et vilkår. Og ikke på den ubehagelige måde, fordi krise lyder så trist på en eller anden måde, og vi skal heller ikke være naive omkring det, vi er i lige nu. Men i virkeligheden er det jo en tankegang og også en måde at arbejde på, ja. Som egentlig er, for mig at se er måden at drive fremtidens virksomhed på. Ja. Men det vil jeg egentlig godt lade være punktum i den her omgang. Tak Christian Basson og Flemming Pås, fordi I lige ville give os et indblik i, hvordan I Flemming havde arbejdet med corona og under corona. Fordi det er jo super spændende at se, hvordan man får noget godt ud af noget, som udgangspunkt er skidt. Nu skal vi lige flytte lidt rundt på kameraerne, fordi vi skal op på hovedscenen igen. Tak, fordi I ville være med. Nu vil jeg gerne byde velkommen til Joe Domino, som er partneradvokat i Kreis Domino Advokatfirma. Jeg synes jo, det er super interessant at se, hvordan vi kommer rundt i erhvervslivet. Nu kommer vi fra en produktionsvirksomhed og går til en vidensvirksomhed. Velkommen til, Joe. Du må gerne gå op på scenen, fordi så er det næste kvarter faktisk dit. Efter dig kommer Susanne Blix fra Boliggruppen, og så laver vi lidt fælles spørgetid til de to til sidst. Men altså først et kvarter med Joe Domino. Velkommen til. Tak. Tak, og tak fordi jeg måtte komme. Og tak for invitationen, og tak for inspirationen, vil jeg så sige. Det er altid rart at komme sådan et sted som her og få noget mere inspiration til det, man synes er vildt spændende i hverdagen. Jeg skal prøve at sige lidt om, hvordan man som servicevirksomhed kan bruge og udvikle design, fordi det virker sådan lidt specielt. Og det vil jeg lige gøre ved at lige prøve at fortælle en lille smule om, hvordan vores virksomhed den var, inden vi startede på det her. Og så vil jeg egentlig prøve at fortælle lidt om, hvordan vi bruger det, vi har lært i det forløb, vi har været på.
Vi blev stiftet i 2012, hvor vi sprang ud fra et andet firma af. Vi var to advokater og fire sekretærer, og vi ville ligesom prøve at lave en advokatvirksomhed, som var en lille smule anderledes, end hvad det traditionelle var. Og det var altid en udfordring at gøre det. Jeg kan sige, hvad det, vi lige har hørt, og krisetænkning, så blev det faktisk ganske naturligt for os, fordi da vi startede op, der var det første år igennem, tror jeg, alle de år, man havde lavet statistik på advokatvirksomhedernes omsætning, at omsætningen den faldt. Så det var en fantastisk start at få en kvartalsstatistik, der sagde, nu går det nedad. Så hvad gør man der? Jamen, så laver man krisehåndtering, og det vi gjorde, det var, vi gik i gang med at sige, hvad kan vi gøre, som er anderledes end de andre advokatfirmaer? Og allerede på det tidspunkt, der lavede vi så et produkt, som i princippet var det, som man kender som en due diligence, når man skal købe en virksomhed, man går ud og undersøger, jamen, hvad er det egentlig, jeg køber? Vi lavede den bare som en undersøgelse af din eksisterende virksomhed for at optimere din virksomhed. Og det, I så kan se her, det er faktisk resultatet af noget af det, vi lavede, fordi vi var jo godt nok kommet i gang og skulle lave noget anderledes, men så anderledes var vi alligevel ikke, fordi vi lavede faktisk en brochure. Og det vinder jo rigtig meget om, hvad man gør i advokatbranchen, men det gjorde vi, og vi brugte den, og vi tog ud og mødte en masse virksomheder og fik en masse positiv respons på det, og indsamlede den viden og fandt ud af, at det var virkelig noget, som virksomhederne godt kunne bruge, nemlig nogen, der lige kom og tog lige en trykmåling på virksomheden og så siger, hvor er vi lige hen? Hvor skal jeg passe på, og hvor går det egentlig meget godt? Og i inspiration af det, så var vi også derhen og sige, at vi skal også noget andet, fordi vi vil også gerne prøve at have nogle folk omkring os, som kan være med til at sige, at vi er gode, så vi vil gerne lave et ambassadørnetværk. Det var også en af tankerne, og det er måske også sådan relativt traditionelt faktisk i advokatbranchen. I måske hørt om virksomheder, der inviterer i biografen og sådan nogle ting for ligesom at fedte lidt for kunderne. Og vi tænkte, vi skulle også have sådan et ambassadørnetværk. Så vi inviterede nogle folk ind til et ambassadørnetværk og satte dem i gang. Og det vi egentlig gjorde på den første seance, vi gjorde, det var, at vi spurgte dem, hvordan ser advokatvirksomheden ud om 5 år, og hvordan ser de ud om 10 år. Og så fik vi nogle svar på det, og det var sådan lidt, det var inspirerende, og det var spændende, og det gav lidt energi til at komme videre, men en af de ting, vi også fik ud af det, det var faktisk, at en af deltagerne faktisk kendte til det, der hed Design to Innovate. Og kom til os og sagde, det kunne godt være, I skulle prøve det her, fordi det kunne godt være, det var spændende. Og det var sådan ligesom startskimen til hele det her, og det, som jeg skal prøve at sige lidt om nu, det er noget af det her, alle de her HV-ord, der skal til, for ligesom at komme igennem sådan en beskrivelse af det her, nemlig design thinking i et advokatfirma. Jamen, hvordan kom vi i gang? Hvad kan vi bruge det til? Hvad bruger vi det til? Hvordan bruger vi det? Hvor bruger vi det? Og hvad er det egentlig, det giver os? Så, hvis vi skal prøve at sige lidt om det, så det vi gjorde, det var, at vi satte os ned, og så havde vi faktisk, og jeg er så glad for, at det blev sagt tidligere i dag fra Christians side af, nemlig, at det ligger lidt i ledelsen, og det ligger lidt i, hvordan man gør det hele. Jamen, hvis vi skal gøre det, så skal vi gøre det ordentligt. Så vi besluttede os for, at alle skulle afsted. Fordi hvis vi skulle ud og lære noget nyt og have et nyt sprog, så skulle vi alle sammen afsted. Så vi tog advokaterne på kursus i design i ledelse, praksis i ledelse, og alle sekretærerne og øvrige ansatte, de røg afsted på det, der hed design for medarbejdere. Og det gjorde jo, at vi et eller andet sted skyder afsted alle sammen. Hvis man så skal se lidt om, hvis jeg skal kunne sige, hvordan vi bruger det, og hvor man kan se det i vores virksomhed, fordi det er ikke så tydeligt, når det er en servicevirksomhed. Vi sidder jo ikke og udvikler et nyt produkt, et nyt emballage. Vi leverer jo en service til nogle virksomheder. Og for ligesom at kan sige lidt om det, så vil jeg lige prøve at gå lidt ind på, hvordan man egentlig traditionelt kan se, hvordan siger man advokatbranchen, hvordan virker det at få advokatløsninger som sådan. Og det er sådan et lille forsøg på en proces, meget simplificeret, men den er der. Altså fordi det, der egentlig sker, det er, at vi får en klient, der kommer ind ad døren, og de ringer som regel altid, og det er det værste, jeg synes i verden, det er, at jeg har et problem. Det skal løses. Så det vil sige, at vi får serveret et problem. Og så laver vi en løsning, det vil sige, at vi sætter os ned og siger, at vi har en foruddefineret løsning til de forskellige problemer, fordi vi kender lovgivningen, og vi kender, hvordan man skal gøre tingene, og så laver vi en løsning for dem. Altså det vil sige, at vi får et problem, som allerede er defineret på forhånd, og løsningen, den kender vi faktisk også rigtig langt hen ad vejen, og så udfører vi den her handling her. Det er egentlig det, som advokatvirksomhederne sådan i en procestankegang gør. Og så er tanken jo, hvad er det så egentlig, vi gør for jer? Og hvad er det, vi gør, der er anderledes? Jeg vil lige sige, at det her det er faktisk et billede fra vores indgangsparti, fra vores forrige kontor, hvor vi lige havde fået lavet sådan en lille teaser, sådan så når folk de kom ind i vores advokatfirma, så tænkte de, det var måske alligevel ikke helt et almindeligt advokatfirma. Og det var meget rart at have med, fordi så havde vi ligesom lavet en icebreaker på den. Og noget af det, vi gør,
og jeg, den så vi også tidligere, den her, den var faktisk med i en af videoerne, det var nemlig den her 6C-model, hvor jeg ligesom siger, jamen, hvad er det, vi kan bruge den her til? Og i en servicevirksomhed, der kan vi faktisk bruge den til at styre den proces, vi skal igennem for at levere en ydelse. Fordi vi har det her med at indsamle nogle ting, og det var lidt det, vi snakkede om, vi får noget at vide. Vi har også vores businessbarometer, som vi så tidligere, hvor vi beder om at få nogle oplysninger. Vi går ud og indhenter nogle oplysninger til de her, og vi laver nogle hjælpeværktøjer. Vi har udviklet nogle hjælpeværktøjer til at sørge for, at vi får stillet de rigtige spørgsmål, når vi gør det. Men så stopper vi ikke der og hopper over til at lave en løsning, som vi gjorde tidligere. Nu bliver vi ved i de samme modeller, som vi har fået med ind med design. Vi prøver nemlig at forstå den her problemstilling, der er. For det er nemlig ikke altid den problemstilling, som kunden kommer med, som rent faktisk er den, vi skal løse. Fordi vi kan godt løse det umiddelbare, men det kan være, at løsningen rent faktisk er noget helt andet, hvis vi spørger og stiller de rigtige spørgsmål. Så vi bruger noget mere tid på at finde ud af det. Vi vil rigtig, rigtig gerne holde møder ude ved kunderne, i stedet for at holde det hos os. Fordi hvis jeg kommer ud til Flemming, så kan jeg se, hvordan hans virksomhed den fungerer, og så kan jeg bedre lave en rigtig løsning til ham, end hvis jeg sidder på mit kontor, som jeg godt ved, hvordan det ser ud. Så det er også en af de ting, vi gjorde. Og vi stiller en masse åbne spørgsmål til vores klienter. Så prøver vi at bruge nogle af de værktøjer, vi har fået på det her designkursus. Vi kaster med idékue, og vi laver brainstorms, og vi laver sparring, og vi samarbejder omkring at finde ud af, jamen, hvordan er det, vi skal finde en rigtig løsning på det her. Så nogle gange så kan man bruge de her værktøjer med kunderne i situationerne, ligesom man kan bruge dem, kan man sige, internt. Og når vi så går i gang, så skaber vi noget og forsøger at lave nogle løsninger til kunderne. Men det, der ligesom er pointen her, det er, at så stopper det ikke, fordi det er en cirkel. Så kører vi videre. Så nogle af mine klienter, de vil opdage, at de får en kontrakt ud, som ikke er helt færdig. Hvor der måske er stillet nogle spørgsmål i stedet for, at den er lavet færdig. Fordi det kunne godt være, at når du ville have tænkt det en ekstra gang, så skulle vi lige køre den en gang til for at få det igennem. Og det er noget af det, vi kan bruge som servicevirksomhed Design Thinking til, simpelthen at bruge de her processer i vores egen proces. Hvis man så kigger lidt på, hvad har vi så sådan selv brugt det til? Vi gjorde jo lidt det traditionelle, da vi var færdige. Da vi alle sammen havde været afsted, og vi var færdige med det kursus, så gjorde vi faktisk det, at vi tog og hævde alle sammen ud, og så satte vi os over på et hotel i et rum, og så kiggede vi hinanden i øjnene, og så sagde vi, kan vi bruge det her til noget som helst i et advokatfirma? Og jeg havde sådan, inden vi gjorde det, der havde jeg jo lært også på designskolen, at det var en god idé, prøve at sætte sig ned og så gætte på, hvad de forskellige de ville sige. Og det gjorde jeg så, og jeg skød rigtig langt forbi, fordi jeg troede faktisk, der var mange af mine sekretærer, som sagde, det er simpelthen for langhårdt, og det har vi slet ikke tøj på til, så det duer ikke. Men de sagde faktisk alle sammen, at det var vildt spændende, og det kunne vi godt bruge. Og så gjorde vi det, og så startede vi faktisk med internt at begynde at bruge nogle af de ting her til at reparere på de interne processer hos os selv. Fordi vi skulle lige prøve vores egen medicin selv, før vi kunne begynde at bruge det udadtil. Så det vil sige, at vi har for eksempel digitaliseret al vores arkivering og sådan nogle ting gennem en proces, hvor vi har kørt design. Og så har vi sådan, kan man sige, videreudviklet på det der. Det vi så gør nu, det er, at vi har turet lidt mere og sige, at vi vil gerne lidt udad til og se, hvordan kan vi bruge det over for kunderne. Det der er et billede af herovre, det er faktisk noget så simpelt som en kontrakt. Kan I se det? Det er jo ganske simpelt egentlig, den er ikke ret tydelig. Men i den her linje her, der står der faktisk alle kundens krav til kontrakten. Og i den midterste linje, der står der modpartens krav i kontrakten. Og i den sidste linje, der står de ting, man er blevet enige om. Når man spiller en kontrakt op på den her måde, og gør det visuelt, som man bruger rigtig meget i design, så bliver kontrakten lige pludselig et arbejdsredskab, som man kan få på plads, og så kan man lettere se, hvad kan jeg godt give køb på, og hvad kan jeg ikke give køb på, når jeg skal finde ud af, hvad for en kontrakt er rigtig for mig. Så i den måde over for kunderne, vi bruger det også, når vi serverer, vi bruger kunderejsen. Vi har prøvet at lave nogle kunderejser på forskellige ting, for eksempel når vi har en kassekunde, der kommer ind og skal have gennemført et sagsforløb, jamen så har vi lavet en kunderejse, som i princippet visualiserer og viser den proces, som de skal igennem. Fordi noget af det, som er rigtig svært for vores branche, det er, at vi er ikke til at forstå. Så et af vores allervigtigste punkter, det er faktisk at prøve at være et advokatfirma, som vores kunder kan forstå. Og som debitorerne kan forstå. Og som modparterne kan forstå. Så vi bliver nødt til at arbejde med, hvordan vi får formidlet de her juridiske produkter til vores kunder, fordi det er lige præcis der, hvor min branche har det allersværest. Det er nemlig det her med at lave noget, der kan forstå, fordi jura er lidt firkantet. Der er selv
politikere, der ikke helt kan læse, hvornår man har lov til noget, og hvornår man ikke har lov til noget. Så man kan ikke rigtig altid lige se det fra starten af, og derfor så er det så vigtigt i vores branche, at vi bliver bedre til at få alle mulige andre til at forstå, uden at give køb på, kan man sige, den kultur, vi har, nemlig at der ikke må være alt for mange fejl i det, vi laver. Og her er faktisk et eksempel på en af de udviklinger, vi har lavet, fordi det, vi gjorde med det businessbarometer, som I så i starten, som var en brochure, det var, at vi gik ud, og så spurgte vi faktisk vores netværk, og vi gik ud og prøvede på nogle virksomheder og spurgte dem, hvad har I egentlig brug for i det her? Og det, de havde brug for, det var faktisk, at de havde brug for at få noget overblik over den gennemgang, vi havde gjort, for det var fint nok at have fortalt dem, hvad det var, vi skulle, men de ville også gerne have en lille smule overblik. Hvad får jeg egentlig bagefter? Så det, vi gjorde, det var, at vi digitaliserede selvfølgelig også den, men vi digitaliserede den til os selv, men lavede resultat til kunderne. Så det, man nu kan se nu heroppe, det er faktisk det resultat med en score på, som kunderne får ud, når de har fået sådan en gennemgang af virksomheden. Så giver vi dem en score og viser dem nogle forskellige barometre på, jamen, hvor er du egentlig henne på de forskellige steder i din forretning, så nu kan du bruge det fremad. Håbet er selvfølgelig, at de en dag om et år eller to inviterer os ind, og så kan vi prøve at lave den igen og se, om vi har forbedret os en lille smule på de her. Men det er et værktøj, som vi har udviklet, fordi vi spurgte kunderne, hvad vil I gerne have? Og det er noget af det, som vi gør anderledes i forhold til virksomheden, det er faktisk altså at spørge kunderne. Fordi det, vi har kunne bruge det her til, det er faktisk, at vi har kunne differentiere os på det. Vi har kunne gøre noget andet, end de andre advokatfirmaer har gjort. Vi har kunne bidrage til at gøre det mere innovativt at komme til advokat. Altså det er ikke, at man kommer ned og sætter sig og sidder lige så stille og venter på at få en løsning og går igen. Nej, man er med i en proces, og man er med i et samarbejde. Og vi vil gerne være med til at fremtidssikre den her virksomhed her. Vi vil gerne skabe en bedre arbejdsplads. Og der var en tidligere, der sagde, at vi fik et fælles sprog, vi fik noget, vi kunne tale sammen om. Og det kan jeg lige sige dig, det har vi fået rigtig, rigtig meget ud af. Altså personalet er jo blevet meget mere samarbejde, fordi man arbejder på tværs. Der er ikke noget, der hedder siloer længere. Nu skal man er nødt til at være med alle sammen. Og så giver det jo også mulighed for at skabe en løbende forandring og innovation og gøre os klar til at være fremtidens advokat og skabe både vækst og bundlinjer i vores virksomhed. Så det var lidt om den måde, vi gør tingene på. Jo, det du sagde, det fik mig til at tænke på en lille vittighedstegning, der blev sendt rundt af et folketingsmedlem her forleden dag, hvor der står ting, man aldrig kan finde, når man har brug for det. Nøgler, altså bilnøglerne, briller og lovhjemmel. Det var ligesom et problem lige nu på Christiansborg. Opfølgende spørgsmål til dig, tager vi lidt senere, når vi har hørt Susanne Bix. Fordi Susanne, hun skal nemlig fortælle os noget om, hvordan design arbejder i praksis i et ejendomsselskab, ligesom Jolie har beskrevet, hvordan det fungerer i et advokatfirma. Velkommen til. Og tak til Designskolen, fordi I laver det her arrangement for os. Jeg synes, at det er enormt berigende, at vi sidder her sammen og udveksler erfaringer. Det synes jeg topper. Ja, vi skal over en lidt anden boldgade, selvom at vi jo kan sige, tangerer lidt, fordi vi er omgivet af rigtig meget jura i vores verden. Vi er et odenseansk firma, privat ejendomsselskab og ejendomsudviklingsselskab. Vi blev stiftet i år 2000, og vi hedder Boliggruppen, men vi har faktisk 75% af vores aktiviteter i erhverv. Og vi er jo om nogen en meget konservativ branche, har været i hvert fald, og det er kvæg mange ting, blandt andet netop lovgivningen, som regulerer os ret stort stykke hen ad vejen. Men så er der også noget omkring byggeprocesser, byggematerialer, bæredygtighed, ikke bæredygtighed. Og noget af det største issue i forhold til at forsøge at være for forsøgende på nogle ting og teste nogle ting, det er jo, at det har ret store økonomiske konsekvenser for os, hvis vi fejler. Og det er både i forhold til vores rent bundlinje økonomi, men også i forhold til vores omdømme, ved vores lejere bo hos os, ved vores finansieringskilder finansiere os. Så derfor så har det traditionelt været sådan, at vi i hvert fald har været lidt forsigtige med at hoppe ud af vores comfort zone. Men det gjorde vi så. Og mit lille indlæg her, der vil jeg lige sådan hurtigt glide jer med igennem vores forløb. Hvorfor vi valgte designmetoder, hvad vi gjorde for at komme i gang, hvad var det, vi fik med på den korte bane, og hvor er vi så henne i dag? Vi tog en beslutning tilbage i 2015, at vi gerne vil gøre tingene på en anden måde, fordi vi synes, det er sjovt. Vi havde jo arbejdet i forskellige seancer, hvor vi prøvede at udfordre os selv, og vi synes
generelt, at det bare er sjovt at arbejde på en anden måde. Den underliggende inspiration var så også, at vi gerne vil være mere relevante ud fra et holistisk synspunkt. Vi arbejder i forvejen meget med at tænke ind i hele fødekæden og tænke ind i områder og i samarbejdspartner og i byer. Men kunne vi gøre os mere relevante? Og så var vi nysgerrige, fordi vi havde jo både læst og hørt på det tidspunkt, der stod der rigtig meget om, at de virksomheder, som brugte designmetoder, i gennemsnit performede 40% bedre end andre. Det kan man jo ikke bare sidde og læse, uden at gøre noget ved det. Og så havde vi en masse idéer, som vi skulle have struktureret netop for at finde ud af, hvordan får vi arbejde med de her ting, så vi stadigvæk har en virksomhed, som er interessant og relevant, og vi gør noget godt for hele omverdenen. Vi havde som sagt rigtig mange spørgsmål, men vi kunne i hvert fald fokusere på at sige, at vi skulle have en inspiration, vi skulle have nogle redskaber, og vi skulle have noget læring til nogle strukturerede processer. Og så ved vi jo godt, hvor vi skulle kigge hen. Den måde, vi kom i gang på, det var, at vi besluttede os for, at vi skulle selvfølgelig have et fælles mindset. Vi er ligesom de andre fortæller, så er vi jo ret forskellige kompetencer på vores kontor. Der er ingeniører, der er økonomifolk, der er administratorer, der er udviklere, der er reklame- og marketingfolk. Og det lyder som om, vi er rigtig mange. Vi er kun 8 på kontoret. Og så er der en masse håndværkere. Så vi besluttede os for, at hele teamet skulle coaches, så vi entrerede med en ekstern coach, der kørte forløb med os over 1,5 år, hvor vi arbejdede rigtig meget med at kigge på vores kompetencer og de potentialer, vi kunne se, så vi kunne udnytte. Og så også lige så meget kigge på, hvad er vores allergier, hvad er det, som vi dels ikke kan lide, og hvor er det henne, vi kan trigge både hinanden og vores dagligdag. Og så legede vi rigtig meget, spillede spil, og både brætspil og fysisk spil. Og så meldte vi os alle sammen på kurset på Designskolen under Design to Innovate. Begge dele er jo forløb, der tager måske også strækker sig over 1,5 år, og vi skulle også ligesom synliggøre, at vi er i gang. Så vi besluttede os også for, at vi vil synliggøre den her måde, vi vil arbejde på. Så på kontoret lavede vi et board, hvor vi selvfølgelig alle sammen kunne bidrage til med, hvad vi så af muligheder i fremtiden, og idéer, man fik. Og så besluttede vi os for, at vi alle sammen skulle sætte tid af hver uge til noget frirum. Halv til en hel time, hvor vi må lave hvad som helst. Og det kunne være spille spil, det kunne være at læse en bog, det kunne være at gå en tur. Og at vi som vores mindset bare startede med at tænke win-win, uanset hvad pokker vi arbejdede med, om det var et tag, der skulle laves, eller om det var en lejer, der ringede og havde problemer, eller en finansieringskilde, der var problemer i, eller et stykke jord, som vi var bokset med at købe hjem. Og så noget af det vigtigste var måske, at vi arbejdede på at kommunikere det eksternt. Så vi synes fra dag 1, vi var i gang, selvom det var en proces, vi satte i gang. Så kom vi på kursus. Vi gjorde ligesom Joe Domino, vi kom alle sammen afsted, men i hold. Og der vil jeg give dig ret i, at det der med, at man kunne sige, at kunne vi være afsted alle sammen samtidig, men det er jo selvfølgelig en drømmeverden, så kunne det måske have givet noget andet. Og vi undlod at invitere vores produktion, vores håndværkere med, og det kan godt være, at vi skulle have gjort det. Men det første, vi fik ud af det, det var, at vi direkte afledte af vores kursus, det var, at vi lavede det, vi kaldte domicilspillet, som I kan se er spundet over Simon Sinek's Why, How, What, Where. Men tager udgangspunkt i, at når vi arbejder med udvikling af domiciler til erhvervslejemål, og vi arbejder med at ombygge lejemål til virksomheder, så bruger vi i forvejen ret meget tid på interview, på dialog, på møder, for at finde ud af, hvad det er for en virksomhed, vi har, hvad er det for nogle udfordringer, de har, hvad er det, vi skal være med til at løse, og hvad er deres drømme egentlig. Men fuldstændig ustruktureret. Og vi kan sige, at det bruger vi rigtig meget tid på, og vi kunne godt tænke os at gøre det anderledes. Så vi lavede de her 4 forløb, hvor vi starter med helt struktureret, skemalagt, enten på papir eller elektronisk, snakker lidt om virksomhedens kultur, hvorfor gør de, som de gør, hvad er deres vision, hvad er deres værdier, og får det struktureret. Og så laver vi et skema mere, hvor vi snakker om, hvordan driver de deres virksomhed. Og det kan både være i forhold til organisation, netværk, ledelse, produkter osv. Så vi har det skemalagt, og man kan sige, at det er alt sammen noget, vi i forvejen taler med virksomhederne om, men nu var ligesom koncentreret. Og så munder det så ud i, at vi holder en workshop sammen med relevante medarbejdere for virksomhederne og for os. Og det magiske det er, at vi får jo sammen lavet, hvordan skal den indretning være. Og når vores produktion, vores ingeniører, vores håndværkere går i gang,
så er det bare så meget nemmere, for alle ved, hvorfor vi gør, som vi gør. Så vi får et produkt, som er langt bedre, og man kan sige, forløbet efter vi går i gang, er smidigt og inspirerende og bare sjovt. Og det yderligere, vi får ud af det, er også, at vi efterfølgende har en meget bedre connection med vores lejere og følger dem. I forvejen havde vi et forløb, hvor vi arbejdede med, at vi gerne ville følge med i virksomhedens strategier og havde nogle møder en gang om året. Men det her det gør det endnu nemmere at gøre det på den måde. Og det har gjort en verden til forskel. Det var simpelthen det første, vi fik ud af vores første, hvad skal man sige, seance efter var igennem kursusforløbet. Så vi har langsomt bygget nogle gode vaner op. Vi har jo haft nu, efter det her, så har vi en masse andre, som jeg godt kunne tænke mig at fortælle jer om, en masse andre forskellige projekter, vi har arbejdet med, både noget, som er gået godt, noget, som er gået skidt. Men vi har fået den viden og de redskaber fra designskolen, som sammen med vores vilje og det der med, at vi insisterer på, at vi gerne vil det, og vores evner, at vi får nogle gode vaner. Vi er slet ikke i mål, men vi er godt på vej, og det ligger sådan lidt som en arbejdsmetode hos os, at det er sådan, vi tænker. Så vil jeg tage jer med på en rejse, som er sådan vores sidste sådan store projekt, og som også har gjort en ret stor forskel for os, og som har trukket os ud på lidt glat is også, men som virkelig har været vi har et sted, som vi er ret stolte af. I skal forestille jer, at vi har fire erhvervsejendomme i et erhvervsområde, hvor vi inden de fire erhvervsejendomme kan opføre to andre kontorejendomme. Og i de fire andre ejendomme, vi har, de er udlejet til forskellige aktører, men ret mange tech-virksomheder. Og vi har arbejdet med det byggefelt i mange år, og igennem vores research og igennem vores dialog med andre, har vi kommet frem til, at vi gerne vil bygge et kontorhus, som er tiltænkt tech-virksomheder. Et kontorhus med fælles faciliteter, et kontorhus, som skulle være et moderne parkhus, råt og lækkert, og så skulle det være fleksibelt på indretningen og på kontrakterne. Og på indretningen, det kunne vi klare med at entrere med en dygtig arkitekt. Vi fandt en til her fra Kolding. Og på kontrakterne, så er vi udfordret, fordi vi er underlagt nogle krav omkring finansiering og omkring risiko af vores revisorer og ditten og datten, så vi kan sige, hvis vi skulle lave et hus, som kunne efterkomme den her efterspørgsel for lejerne, at der er ikke ret lange uopsigeligheder, der er måske nærmest kun 6 måneder, så skal vi lave et hus, som er rigtig, rigtig relevant, både nu, men også om 20 år. Og et hus, som man kan sige, at kan tilbyde mere end bare de her mursten. Det vil sige, at vi lader os i selen for at finde ud af, hvad for nogle services og tillæg kan vi putte på det her hus, så vi er attraktive for tech-virksomhederne både nu og om 20 år. Og tech-virksomhederne får, hvad skal man sige, redskaber til at kan tiltrække de rigtige medarbejdere, og vi kan løfte dem, så de kan performe. Det kunne vi jo ikke selv, så vi lavede en tænketank, som vi kaldte Nexus, som betyder sammenhæng. Og hvis I ser vores logo forneden, boliggruppen med taget osv., på nummer 2-mødet, da vi havde mødet med tænketanken, så skulle vi præsentere dem for vores nye logo, som skulle være en del af det her setup. Og det så sådan her ud. I kan se, det ligner meget vores. Der er lige leget lidt med omkring Nexus og en del af boliggruppen osv. Men som I kan se der, så sad der 8 mænd, der sagde til os, mænd og kvinder, MK, at det her, det duer ikke. I rammer overhovedet ikke målgruppen. Der er ingen, der til siger ikke noget om, hvad der I gerne vil. Det er reklamebureau, det skal fyres. Og så kan vi så sige til dem, jamen det reklamebureau, det er kommunikationsbureau, det er vores gode samarbejdspartner, som har arbejdet med ført hånd her. Fordi vi synes jo selv, kvæg, at vi har været interview og så videre, at vi havde løsningen på det hele. Og de sagde faktisk til os, at det er forkert måde at arbejde på. Men de gjorde det. Så siger de så til os, jamen så burde reklamebureauet have fyret jer. Så vi var ikke noget længere alligevel. Men det betød så, at vi så gik i gang med at igen at gå tilbage og sige, jamen hvad er det, det duede ikke, så må vi se, hvordan kan vi så komme så videre. Så tog vi fat i en branding guru ekspert, som kunne hjælpe os med at tage hele trappen igen. Så vi startede faktisk med noget, alt det, vi har arbejdet med omkring visioner og så videre, og han var igen ude at interviewe målgruppen. Og hvad hedder det, det kom så det her ud af. De sagde nemlig, de her fire bygninger med de nye bygninger skete ikke sammen til klyngesamarbejde, for I snakker jo klynger hele tiden. Og de præsenterede os for det her, TechTown Odense, Home for Techstars, et ambitiøst klyngesamarbejde for scale-up tech-virksomheder, med fokus på convenience, feel like home og scale-up, som netop var det, som alle vores målgruppe har sagt. Det er det, som kan gøre en forskel for os.
Nu løber jeg hurtigt igennem. Der ser jeg lige hele universet for alle bygninger. Alle bygninger får hver deres univers. Og vi synes jo et eller andet sted, at det var fedt, men vi synes også, det var vildt, fordi det har vi ikke, det har vi ikke set komme. Men vi kaster os ud i det. Der står også lidt her, hvor vores drøm er. Og der her kan I se bygningerne, som, hvor de ligger. Titan, det er den bygning, vi opførte. Supernova kommer senere. Der er lige lidt omkring her. Men det, jeg vil sige, det er, at det, der skete, det var, da vi lancerede det her, så ramte vi målgruppen fra dag 1. Den første, der kontaktede os, det var en tech-virksomhed, det er den første leje, der flyttede ind os. Og vi er 70% i mål nu med at have fyldt op med tech-virksomheder trods corona. Og vi, vores tid går på det rigtige, fordi vi arbejder kun med målgruppen. Så vil jeg lige til sidst fortælle jer, at det her det giver mening for os. For hvis I kan se, vi tog beslutningen i 2015, og der har lige sat vores indekstal, og de taler for sig selv. Så kan I se, at i 2019 gjorde det sådan her. Der satsede vi, der testede vi, men fik hurtigt rettet op. For I kan se, at det har en virkelig stor betydning, hvis vi gør noget, der ikke helt virker. Men vi turde godt at gøre det, og vi tør også gøre det en anden gang igen, for vi når at rette op på det. Lige hurtigt. Vi forsøger i hverdagen nu her at handle hurtigt på vores idéer. Vi tester. Vi går ud og tester. Vi ser mystery shopper, men går ud og tester vores legemål, både før, under og efter, kan jeg sige, også når de er i drift. Vi bruger interview på en anden måde. Vi får eksterne til at interview for os. Og så, workshop bruger vi rigtig meget. Og så har vi korte evalueringer hele tiden. Altså, hver enkelt evaluerer selv, hvad enten man laver en faktura, en lejekontrakt eller noget helt tredje. Så vores mindset i dag, det er, at det ligger dybt i os, at vi hele tiden skal prøve at være relevante, og vi hele tiden prøver at tænke, hvad er det egentlig folk drømmer om? Vi øver os i at spørge på den rigtige måde, og så ser vi heldigvis udvikling og forandring som en tilstand, det vil sige, at coronakrisen her har heller ikke rystet os. Og så skal vi gå både foran og bagved. Vi skal sikre os, at alle er med, både de kunder, vi arbejder med, men også vores lejere. Så vi er faktisk et ret magisk sted, synes vi selv. Og det er jo takket være, at vi turde træde ud af vores comfort zone. Takket være, at Design Zone Innovate fik nogle redskaber. Der er rigtig mange potentialer. Der er rigtig lang vej. I ved jo alle sammen, byggebranchen halter noget bagefter. Men vi ser det som en kæmpe inspiration og kæmpe muligheder, så vi kan næsten ikke være i os selv af at se ind i fremtiden. Så tak, fordi I gav os trygheden og styrken til at komme videre. Tak skal du have, Susanne, og tak til Joe for oplæg også. Joe, jeg tænkte på, du snakker om det der med, at når I præsenterede det for medarbejderne, så tænkte vi bliver nok hældt ned og brættet her. Og så siger du, at din sekretær ligesom bed på krogen med det samme, men hvad var det, du tror, de synes var spændende? Altså, hvad var det, de sådan intuitivt bed på? Jamen, jeg tror det her univers af muligheder og nye redskaber at arbejde med, som jeg tror, man jo ikke traditionelt, altså advokatbranchen er jo sådan meget støvet og traditionelt, og der er ligesom nogle niveauer i det. Og det, man gør med design, det er, at man nedbryder alle de her niveauer her. Så alle bidrager, det vil sige, at man gør noget som medarbejderne. Alle har en følelse af, at de kan være med til at bidrage til forretningen. Og det ved jeg for mine medarbejdere, at det var enormt vigtigt for dem. Men du snakker også om siloer, og du undrer mig alligevel lidt, fordi altså, jeg mener, du fortalte om firma, hvor der er 2 advokater og 4 sekretærer. Det er da imponerende, hvis vi har fået opbygget siloer i sådan en forholdsvis lille firma. Jamen, i vores branche skal man jo også være god til det, man laver. Og det vil sige, at vi kan ikke være god til alt. Og det vil sige, at der sidder nogen, som arbejder med nogle bestemte områder. Og så bliver det meget det område, de sidder og arbejder med. I Susannes forretning kunne det være erhvervs- og boliglejemål. Og på samme måde i vores forretning, så sidder de sådan. Og så bliver der en eller anden form for silotænkning imellem dem, det vil sige dem, der sidder og arbejder med fast ejendom, jamen de tænker på en måde, og dem, der arbejder med virksomheder, de tænker på en anden måde. Og det fik vi brudt ned, sådan som man ligesom prøvede tingene på tværs af hinanden. Og det gør så vi i dag, når vi snakker markedsføring for eksempel, så er det ikke sådan, at der er nogen, der siger, at vi skal markedsføre bolig, og så er der nogen andre, der siger, at vi skal markedsføre. Nej, vi gør det hele sammen, fordi det giver en rigtig god synergi. Ja. Så. Susanne, kan du genkende noget af det, der er blevet sagt tidligere af andre typer virksomheder med at lukke samarbejdspartnerne ind i maskinrummet og ligesom udvikle tingene, mens vi går? Ja, er det et sårbart sted at være, eller et frugtbart sted at være, eller begge dele? Klart frugtbart. Klart frugtbart, ja. Det er det. Jeg vil sige, at vi bruger det rigtig, rigtig meget, og vi bruger rigtig, altså, både bestående lejere, men også andre samarbejdspartnere og andre brancher. Og bruger netop, altså vi har netop verdensmål nummer 17 som en kæmpe inspiration, fordi vi netop dyrker det her med nye arbejdsformer.
Så vi har brugt SDU rigtig meget. Vi har haft nogle spin-in arrangementer, og vi har haft også noget deres demolærprojekt og brugt det rigtig meget. Og så har vi lavet noget samarbejde rent lokalt, for eksempel i en af vores byer Nyborg, hvor vi har taget forskellige borgere ind. Så det er alfa og omega for os faktisk. Ja. Det er det. Når I gik ind i det her samarbejde, så må du sikkert også have haft det sådan. Ja, vi ved ikke rigtig, hvad der venter, men, men det lyder da meget spændende, ikke? Kan du huske, om der var nogle aha-oplevelser for dig undervejs i forløbet, hvor du tænkte, det kan vi applicere på vores virksomhed? Ja, men jeg synes faktisk, der var flere, men det var måske mere, altså man kan sige meget af hvad hedder det, hele det her med, at spørgeteknikken, hele spørgeteknikken, ja. Det der med at sige, at du sender en anden ind i byen for at spørge for dig faktisk, undersøge nogle ting for dig, hvor du ikke selv er forudsat i forvejen. Den synes jeg gav mig rigtig, rigtig meget, hvor vi sagde, det kunne vi sgu godt bruge allerede fra dag 1, ikke også? Ja, altså at man ikke spørger efter et svar, ja, som man præcis, kender, eller har vedtaget. Ja. Og hvis jeg sidder og taler med en i målgruppen, og de ved godt, at jeg sidder her, fordi jeg gerne vil lege noget ud, eller udvikle eller sælge noget, så svarer man nok på en måde. Så det der med at have en tredje part eller anden part på til at spørge, det var vel noget, som gav os værdi fra dag 1 af. Mm. Tror du, TechTown var kommet til at se sådan ud? Hvis ikke I havde været slet i det her forløb. Slet ikke. Vi havde aldrig gjort det. Og det vil sige, det var også der ville arrangere det, var der også flere på branchen, der sagde, okay. Men der havde vi fået styrken netop takket være, fordi vi arbejdede med metoden, og sige, det tør vi godt. Vi tør det godt. Og vores direktør og vores, jeg kan måske ikke helt se mig selv i det, men jeg kan mærke, det er sjovt. Altså, så på den måde, så sprang vi ud i det. Ja. Jo, hvad siger du til det her med at lukke kunder og samarbejdspartnere ind i maskinrummet? Fordi som du også sagde, så er advokater typisk sådan nogen, man går til for at få et autoritativt svar på et problem, man kommer for at få et problem løst. Kan du genkende, at det var ligesom et lidt andet sted at befinde sig for jer, hvis man lukker folk ind i maskinrummet og siger, at det er ikke nødvendigvis en færdig løsning, vi har her, men kommer og byde ind? Ja, det har vi kunne mærke meget, fordi det er rigtigt. Altså, jeg har spurgt en gang sådan en reklamemand, og så siger han, jamen du arbejder jo i branchen for nul bøvl. Hvad siger du? Ja, branchen for nul bøvl. Når de kommer til dig, så vil de ikke have noget bøvl. De lægger det bare, og så skal du gøre det. Så der har været en lille smule opdragelse i det her med at sige, jamen det kan godt være, men der er jo ikke nogen, der render rundt af orakler. Så man kan sige, at vi kan lave en kontrakt, som et eller andet sted kommer afsted, men vi bliver nødt til at vide noget mere. Og jeg tror, at den her med, at kunderne finder ud af, at vi spørger ind til at vide noget mere, det gør faktisk, at de bliver mere trygge ved den løsning, de får. Så det er ikke længere altså, en falsk trygge. Fordi de også selv kan mærke, at I egentlig hører dem og forstår deres behov. Lige præcis. Vi lytter til det, der kommer ind, det input, der kommer ind, og får det inkorporeret på en måde i det, vi laver, frem for bare at give dem en færdig løsning. Godt. Tak for de her to eksempler på design i praksis i virksomheder, som jo er meget anderledes end de virksomheder, vi tidligere har hørt om. Tak skal du have, Joe Domino, altså partneradvokat i Kreiser Domino Advokatfirma, og Susanne Blix, som er udviklingsdirektør i Boliggruppen. Tak. Nu holder vi lige 10 minutters pause, så der bliver plads til at få en kop kaffe her og strække benene, og I derude, I bruger også pausen til det, I har lyst til. Klokken 11.45 er vi tilbage, og så skal I høre Thomas Gøjken, der er fremtidsforsker. God fornøjelse.
Velkommen tilbage, mine damer og herrer. Vi er ved at være inde på opløbsstrækningen af vores afslutningsseminar. I mangler at høre fremtidsforskere Thomas Gøjken, og så vil Lene Tanggaard runde af. Jeg sagde indledningsvis, at Thomas havde fået den lidt utaknemmelige opgave at tale om, hvordan man designer til en ukendt verden, men det er selvfølgelig ikke særlig specielt for Thomas, fordi han er fremtidsforsker, så det er ligesom et vilkår. Thomas, han er som sagt fremtidsforsker og forfatter. Velkommen til. Ordet er dit. Er det her mit cue? Det er det. Tusind tak. Ej. Nå. Jeg har glædet mig til at komme. Jeg troede... Godt. Jeg troede faktisk, at jeg ville starte på en måde, men jeg vil faktisk starte et helt andet sted, når jeg hørte de to andre taler lige før. Og jeg vil gerne starte med at bringe jer tilbage til 2008. Den 3. december kl. 12 inde på Axelborg. Kender I Axelborg? Det er en meget posh bygning. Det er der, hvor at det primære erhverv er. Det er der, hvor landbruget er, og der er mørke med honi, bjælker overalt. Der er datidens advokater, holder til der. Og der skulle jeg op med skælvende knæ og tale om fremtidens internet. Og det var dengang, vi var i cyberspace. Og det var dengang, hvor alle var anonyme bag skærmen. Og der skulle jeg gå op på scenen og blandt andet sige, i et scenarie vil vi se mennesker tage billeder af deres børn og deres aftensmad og putte ud på internettet. Hvilke idioter vil du gøre det? Der er så en, der synes, det absolut ikke giver nogen mening. Vi kører håndhold. Nå, men det der var... Hvad hedder du for det? Bjarne. Goddag, Bjarne. Goddag. Sådan. Har du fået lidt mandepower? Godt. Sådan. Nå. Og så ved vi selvfølgelig godt, hvordan historien sådan set er gået med sociale medier og alt det. Men det der pointen, det var jo, at dengang virkede verden og det der udsagn som noget ren idioti. Og så ved vi godt, hvordan det gik. Og jeg kan også huske, jeg er jo autoriseret psykolog også, så jeg sagde oven i købet, at måske vil det ske i sådan grad, at vi vil begynde at tænke, om det egentlig også vil påvirke vores sundhed. Det giver jo ikke mening. Nå, men deri ligger du faktisk kimen til noget af det, vi skal tale om. Nemlig, hvordan i alverden designer man til en verden, som kan forekomme med nutidens briller fuldstændig rablende idioti. Hvordan designer vi egentlig ind til en ukendt verden? Og det, jeg rigtig gerne vil sammen med jer, det er, jeg vil godt... Altså, normalt siger man, en digters sved kommer ikke læser ved. Men i dag vil jeg faktisk godt tage lidt ind i den der hule og sige, hvordan er det egentlig, vi arbejder? Hvad er vores sved? Hvad er vores metoder? Hvordan gør vi egentlig det her? Og det lyder rigtig spændende, ikke? Jo, Thomas. Lidt mere rock'n'roll til Kolding, ikke? Men okay, fedt nok. Det er brugerdrevet. Jeg troede, jeg skulle bruge lidt user. Nå, okay, anyway. Men det der er, de første to ting, de første tre søjler, vi står på, hvis man skal arbejde strategisk og professionelt med fremtiden, det er et. Vi tænker sådan her, at fremtiden er her allerede lige nu. Den er bare ikke bredt og ligeligt distribueret eller fordelt, og det betyder faktisk, at vi kan gå ud i andre brancher, i andre industrier, ofte i margen, og se, hvad er det egentlig, de laver. Gå hen og observere, hvordan arbejder de, hvordan er familier, hvad gør de? Og så kan vi tage noget data ind, og så tænker vi, tænk nu, hvis det, vi oplever her, får så meget vind under vingerne, at det her faktisk kan slå igennem og blive mainstream kultur for os alle sammen. Hvilke konsekvenser vil det faktisk få for os? Så vi sidder altså ikke med sådan en magic eight ball og siger, og så skal vi spå om noget. Vi skal faktisk ud og finde det, der allerede eksisterer, og se, hov, det her, vi skal lave nogle observationer med en radar, sige, det er interessant, det er interessant. Og det skal vi, så det der med at sige, det handler altså ikke om at bare at finde på i kreativ leg. Det er faktisk mange gange derude. To, så er det der med, at nu har jeg skrevet herop, der står, på rejse i fremtiden,
Og det er faktisk noget brøvl. Og jeg hører ofte, og det er en af de der, vi møder rigtig meget på Institut for Fremtidsforskning, det er, når vi kommer ud, så siger vi, jamen vi har én mission, vi har en vision, vi har en måde at tænke på, det er rigtig fedt, og så siger vi, ah, altså, det vi godt vil lære organisationer og virksomheder, det er at sige, nej, der er flere fremtider. Der er flere versioner af fremtider. Så derfor arbejder vi altid med fremtid, der er udfaldsrum. Så den burde hedde på rejse i fremtid der. Og det vil sige, at den måde vi arbejder på, når det første greb vi tager, når vi arbejder, det er, at vi kigger på, hvad er det for nogle kritiske usikkerheder, der faktisk er lige præcis for dig, for Danmark, for Europa, for verden. Hvad er de kritiske usikkerheder? For eksempel, nu har vi haft den erfaring, der hedder COVID-19. Det siger, at de tilbage i april identificerede vi, siger, okay, får vi lavet en vaccine inden for 2 år, og får vi den gjort offentligt tilgængelig, eller gjorde vi ikke? Det er 2 vidt forskellige scenarier. Måske, er I med mig så far? Yes, godt. Får vi lavet det sociale beredskab, vi sætter i gang? Er det egentlig nok, eller er det ikke nok? Boom. Vi har jo sådan en institutionel kompetence i Danmark, så vi slår hælene sammen, og myndighederne siger noget, så gør vi sådan, det bliver sagt. Og lige pludselig har vi altså 4 scenarier. Og det vi går ind og siger, det er at sige, okay, det scenarie, hvor vi siger, ja, vi gør som, det gik rigtig godt i foråret. Vi gjorde som vi nu skulle. Vi håber sådan, at vaccinen er på vej. Vi håber, at vi får et enkelt dyk, og så kommer vi ud igen, og vi siger, we did it, man. Det er en precursor for bæredygtighed. Vi skal mere lave den grønne omstilling. Det bliver rigtig godt. Det vi siger, det er bare at sige, nu vil jeg vil ikke gå alle scenarierne igennem, det er at sige, det er risky business. Det er nemlig ikke alle sine initiativer, alle sine håb i et scenarie. Det er faktisk risky. Så derfor vil vi godt, også til designer, vores første sådan, besked er at sige, altid regn med flere fremtider. Og det vil sige, kan vi lave nogle designs, kan vi lave nogle strategier, kan vi lave noget, der sådan set giver mening i alle 4 scenarier, der både er relevante og værdifulde i alle de her 4 mulige scenarier. Så det der med altid at tænke i fremtiden, det er rigtig vigtigt. Og så den sidste ting, det er jo bare det der med, og der er jo, vi er jo forelskede designer. Designer er vi jo totalt forelskede i, fordi det er jo jer, der skaber verden. Og en af vores mantra er også, den søjle, vi står på, er at sige, verden er ikke lavet færdig. Altså, jeres virksomhed har ikke nået den optimale form. Danmark har ikke nået den optimale form. Vi kan faktisk gøre noget, så det bliver bedre. Og der bliver spørgsmålet, hvordan skaber vi egentlig en bedre fremtid? Og et af de der problemer, vi har, det er jo, at vi er jo en non-profit medlemsorganisation, og vi er jo lavet for lidt over 50 år siden, at vores gamle finansminister, Thorkild Livrem, han var professor i matematik og økonomi. Og tilbage i 70'erne, der skete der jo det, at nøgletallene, altså prognoserne, det der hedder predictive science, det er jo sådan 4-års horisont, men man udvikler tallene, altid slå fejl. Og det var også dengang sådan ude på Vestegnen, at de der freudomarxister, hvor ligesom proletariatet skulle rejse sig, humanisterne kom op, ikke? Og der sagde han, det der irriterer mig, det er, at kulturen afbøjer vores tal. Det er virkelig irriterende. Ikke? Så altså nødslået, altså han ville det fandme ikke, så lavede han faktisk den tænketank, der hedder Institut for Fremtidsforskning, som skulle være en triangulering mellem det, altså tallene, det vi ved noget om, men faktisk også nogle af dem, der kunne sige, hvad betyder det så? Hvad er det kvalitative element? Og i den der triangulering kunne vi få en stærk udsigelseskraft. Men han kunne fandme ikke lide det. Han kunne ikke lide det. Og det vi laver, det er den grønne, jeg skal trykke på, ikke? Der bliver nikket. Pissefedt design. Sådan. Pissefedt. Nå, det er, at vi laver nogle publikationer. Og det er jo bare som magasiner, fint nok, men den der er faktisk vigtig, medlemsrapporter. Og det er det, fordi at vi har nogle medlemmer, som betaler ind til os, og der laver vi den forskning, som ikke er profitabel at lave lige nu. Så det kan simpelthen ikke betale sig. Men vi tænker, vi laver de der store deep dives ned, og vi beskæftiger os med sådan noget arbejde i hyperagilitetens tidsalder. Hvad er sådan rethinking higher education? Hvad er det for en livsstil, der er os i vente? Alt det der. Og det gør vi, fordi vi tænker, det er der for Danmark brug for, både den offentlige sektor, men også virksomheder. Vi kan godt have stærkt erhvervsliv. Men hvis det der bliver vi bare nødt til at lave nogle deep dives på, så vi faktisk kan dele det med Danmark. Og på den måde er man jo en eller anden slags Danmarks rådgivnings et eller andet
Nogle vil sikkert også sige, at vi designer fremtiden. Det gør vi ikke, men vi hjælper hvert tilfælde i noget med at sige, hvordan skaber vi egentlig en bedre fremtid? Og det der med fremtid, det handler ikke om, at vi skal lege med fremtiden. Altså, der er jo altid nogen, der siger til mig, åh, Thomas, kan vi ikke bare være i nuet? Kan vi ikke bare leve i nuet? De har nogle user needs, ikke? Og kan vi ikke bare være der? Jo, selvfølgelig, Sherlock, selvfølgelig, ikke? Men fremtiden er vigtig, fordi det er der, vi skal leve resten af vores liv. Fremtiden er vigtigt, fordi det er der, jeres designs skal leve resten af sit liv. Og det der også, det hele med covid-19 har jo gjort noget. Det gjorde ligesom, at vi begyndte at tale om fremtiden. Og for mange mennesker var det bare sådan en sort ting, da vi startede i april, og sige, hvor fanden skal det her gå hen? Men vi kan godt lide, at folk taler om fremtiden, fordi når du taler om fremtiden, eller jeg vil sige, hvis man skal negere det lidt og være lidt dommedagsagtig, så vil sige, hvis du ikke taler om fremtiden, så kan det være, at du ikke har en. Så det der med, at vi faktisk får artikuleret noget, at vi faktisk får talt om fremtiden, vi ordentligt får tænkt lidt frem, gør faktisk, at man får et perspektiv, og et perspektiv, ja, det kan måske blive en strategi, og hvis du ikke selv formulerer en strategi, så bliver du automatisk del af alle andre menneskers strategier. Så derfor kan vi faktisk godt lide det der med at give noget kraft, og på en eller anden måde til virksomheder ved, at de faktisk får formuleret flere forskellige scenarier, hvor de er relevante, hvor de er værdiskabende. Og det gør jo, skal vi gøre sådan, jo, jeg skal lige sige en ting her også. Og det der, nu er Nynne nævnt lidt om det, de der forforståelser. Jeg har hørt rigtig meget i starten, var sådan, jamen, hvad er det for nogle, nu stiller vi spørgsmål, ikke? Nu stiller vi spørgsmål, og vi hører, hvad folk, og det er, det er samskabende, det er fedt, nu co-creator vi, ikke? Og wow, den evolutionære proces, og vi går loops, det er fedt, mand, ikke? Men, det er faktisk ret interessant, det der fænomen, som Nynne også prikket til, det hedder contaminated bias. Contaminated bias. Og hvis vi skal sige det her rum, og hvis vi lige slukker for filmen et øjeblik, så kan man sige, Danmark har været lidt forelsket i sig selv. Vi har været lidt selvfede. Altså, dansk, den måde, vi arbejder med design, den måde, vi arbejder. Dennis Design? Come on. Dennis Design? Dennis Design? Oh, I tell you, ikke? Så det der med faktisk, at vi har et globalt nu, at vi har sådan 150 bright young people og postdokker, der sidder rundt omkring i verden, og faktisk hjælper os lidt med nogle spørgsmål. Så vi taler om sundhed, så kan vi godt sige, jamen, vi har verdens bedste sundhedsvæsen, mand, og lægerne er gode. Men hvordan ser det ud i Brasilien? Hvad gør de egentlig? Hvad gør de i Mozambique? Hvad gør de i Singapore? Hvad gør de i Tokyo? Hvad gør de? Og det der, det er jo det der med, fremtiden er her allerede. Den er bare ikke bredt og lille distribueret. Så derfor er det vigtigt for os at komme ud i hele alle afkrogene og se, hvad er det egentlig, der sker hos dem? Hvordan løser de det her? Hvad er personaliseret medicin i Nepal? Hvad fanden betyder det? Er det meningen, det her? Og på den måde, så hæver vi os fra det der mikrokosmos, mikroprocesser, hvor jeg skal stille dig spørgsmål, og hvad har du brug for? Og hvad har du brug for? Hvordan skal vi være sammen til faktisk at sige, at der er nogle store drivkræfter i verden, der faktisk driver nogle forandringer frem. Der er nogle udviklingsretninger, og det vil være ret godt, at vi også lige har et blik på det, så vi både kan få mikroprocesserne, mikrodesigns og de store, store drivkræfter på en eller anden måde koblet sammen, så vi ikke ser alle problemer som lokale manifestationer, men faktisk de sker, de optræder i kraft af, at der er krydspres mellem forskellige store udviklingsveje. Kan det mene det her? Der siger, ja, Thomas, ja, jeg har forstået det. Nå, men bare for at lige sige noget, en af de her ting kan jeg jo godt tale om, fordi blandt andet havde vi Toyota, og Toyota kom hen til os for 4,5 år siden, 5 år siden, og der sagde de, ej, vi har et problem. Så sagde, nå, Toyota, alle de der kvinder, de uddanner sig helvede til, de er empowered, og de, vi kan se det der she-economy, altså kvinder, der skal redde verdensøkonomien, og womenomics, ikke, hele det der begreb der. Hvordan fanden sælger vi en Toyota til dig? Hvad siger du? Ja, det sagde vi også til dem også. Ja, det er et meget godt spørgsmål, men bare for at give en idé omkring, hvordan vi også siger, jamen okay, kære Toyota, okay, lad os lige lave et lille regnestykke. Det er faktisk ret nemt. Alle kan være med. I kan også selv være med. Okay, der er en urbanisering. Check, det er vi med på. Det ved vi. Check, der er nogen plus noget teknologisk udvikling, der faktisk efter har stået stille, skal vi sige noget selvkørende bil og alt det der, og man dårligt kan køre folk ned, og der sker nogle teknologiske gennembrud, plus kvinder
eller ikke bare kvinder, unge mennesker tager ikke kørekort i storbyerne mere. Det gør jo lige pludselig, at vi er nødt til at formulere et andet spørgsmål. Så det egentlige spørgsmål, vi også skal stille os, det er, hvem kommer til at eje fremtidens bilpark? Og det er højst sandsynligt kommuner, store virksomheder i commute services. Giver det mening det her? Og det der med at lægge, det vi allerede godt ved sammen på en anden måde, at få et, ikke et mikrosvar, men et makrosvar. Og derved ligger fremtidsforskning, det der med, hvordan arbejder man med det ukendte. Ja, første hug, ud over at gøre det med flere scenarier, er selvfølgelig at sige, hvad er vores blinde vinkler? Så fremtidsforskningens fornemmeste opgave, sammen med designer, fordi der har vi jo kæmpe slægtskab, det er jo at artikulere det ukendte. Hvad er de alternative scenarier? Hvad er det for noget, det også kan kunne virke i? Og det er jo, og det er jo grunden til, at jeg er meget glad for design, det er jo design, når det er godt, artikulere noget, vi ikke vidste. De har nogle forståelsesmæssige tanker, og de laver et design, der artikulerer noget på en eller anden måde, hvor jeg tænker, ah, det er ligesom et begreb, nu kan jeg gribe verden. Så godt design gør, at jeg kan gribe verden på en eller anden måde. Ikke? Og det gør jo også, at man på en eller anden måde skal tænke på, jamen, hvordan skal mit design så egentlig se ud? Nå, og det er jo det der med, og det dilemma, vi har, det er jo bare, at når man, de fleste mennesker sætter sig til et bord, så siger de, at vi har tonsvis erfaring. Og det er jo bare, det er jo sådan med, at vi ved lige præcis, hvordan vi har gjort det, vi har best practices ud over det hele. Ikke? Og det, men problemet er, at du skal fungere derude. Det vil sige, hvordan sørger man for, at sine designbeslutninger kommer til at handle om fremtiden. Slides uddeles, I må gerne tage billeder, jeg skal gerne være med. Men det, altså det kan vi godt dernede hos, vi kan godt dele dem her ud, ikke? Der bliver nikket ind. Godt, det gør vi. Sådan der. Og det er jo det der, det er jo det der skisma, som vi står i. Og deri har vi jo et kæmpe slægtskab. Det er jo noget med, hvordan er det? Jeg kan også høre det der ord nysgerrighed, legende, eksplorative, det der måde at være på, ikke? Og det har vi jo til fælles, fordi vi har både videnskaben, der skal sige, hvad er empirien? Altså, den ser vi ikke bort fra. Og så har vi det der med ligesom Toyota, at vi lægger puslespillet på en anden måde. Og i det der, der opstår fremtidsforskning i det der gap. Og vi skal ikke, modsat designere, skal vi ikke have ret i detaljen. Vi skal have ret i det makroskopet. Det er der, vi skal, det er der, vi skal kigge på. Vi skal ikke kigge på det, der, det små, men det manifesterer sig jo også ud i det små. Og her er der, nu skal vi have lidt brugerinddragelse fra salen. Og de kan, dem, der sidder hjemme bag kameraerne, det er der. I må også godt lade jeres øjne sådan stille og roligt scanne over det her billede. For det her billede er et billede fra 1950. Hvor man sagde, sådan her kommer vi alle sammen til at leve i år 2000. Hele den vestlige verden. Og hvad har de egentlig ret i? Det er over, det er 70 år gammelt. Og nu må der godt komme lidt anarki. Man skal bare råbe det højt, så alle kan høre det. 1, 2, 3, hop der mod nålen kører. Sådan, kom. Fladskærm. Godt. Flere ting. Noget med køkkenalrum. Godt, nødvendigt. Godt. Kig. Hvad siger du? Convenience mad. Perfect, yes. Hvad siger du? Manden i køkkenet. Og det, nu så er du forskud på det næste spørgsmål. Men altså, det der. Se derovre, det kan, om I kan se det. Phonovision. Receiver, ikke? Der er lige præcis, der er sådan microwave, det var der ikke, genmodificeret frugt, der er dust-free floors, men så har vi 3D color TV wallpaper, Christian, bum, det er fedt, ikke? Men der er også noget rive, rar, ruskende galt i det her billede. Og hvad er det? Den personlige helikopter, den er rigtig, rigtig. Hvad siger du? Der er noget med kønsrollerne, ikke? Du har fuldstændig ret. Det er rigtigt. Hvad med urbaniseringen? Hvad med det multietniske samfund? Hvad med gaming? Og så blev der røget deroppe, ikke? Og nu var jeg her i januar, var jeg i USA og holdt en workshop, ikke? Og det vil jeg sige, i Florida ser body mass indekset også lidt anderledes ud. Men her har vi koden til det, der er nemt, og hvad der er svært. Teknologi er faktisk nemt. Det, man har installeret her, det er jo 50'er familie idealkonstruktion ind i teknologisk helvede, ikke? Eller convenience hjem, eller hvad man nu kalder det for, ikke?
Så det er altså kulturen, der er vigtig. Og når vi taler om kønsroller, ikke? Så kan man sige, jamen altså, det er det, der er svært. Og hvem havde set det her komme? Og så kan vi grine lidt, ha. Men det der er jo, det er jo faktisk, jeg kan huske, da jeg var lille dreng, der var jeg ude, og der så jeg alt for damerne. Og der stod der en underskrift, alt for damerne, til alle de kvinder, du er inde i. Var det ikke sådan noget den art? Der er noget, der nikker her, fint. Men så kan man sige, at mandens kønsrolle har jo været rimelig låst, fodbold eller kværn, ikke? Nærmest, ikke? Så det der med, at man sådan set har åbnet sig op, og den skandinaviske mand, altså når man også, jeg har boet i USA, så siger man, the Scandinavian man is a new mom, ikke? Altså det der med, at der sker noget, og det gør jo også, at behovene og livsstilerne ændrer sig, ikke? Og alt det der går jo ind i sådan nogle økosystemer, og lige pludselig bliver sustainability, og så lige kigger vi, den passer måske meget godt med de der sustainable løsninger, og nu skal vi have sådan noget, altså mobility, altså service og alt sådan noget knald. Og det rejser grundlæggende et spørgsmål. Det rejser det her spørgsmål, som vi er optaget af, det er, hvordan kigger vi egentlig på fremtiden? Hvordan kigger danskerne på fremtiden? Men også, hvordan kigger I som designere på fremtiden? Hvad er jeres egen fornemmelse? Og når vi gør det over en kammer, siger, jamen, I er nok rimelig sådan, og I er selvfølgelig lidt federe end os andre danskere. Men det er jo noget med at sige, jamen, der er nogle danskere, der er meget fortidsorienteret, og jeg er meget kort. Jeg har en far, der røg ud af 7. klasse, blev kok og tjener, ikke? Og pisse hårdt, spole frem, 70'erne, ruk, freudomarxisme, pisse fedt. Proletariatet rejser sig. Han røg direkte på RUC, uden nogen studenter eksamen. Han vinder medaljen. Han bliver ansat på RUC. Finder ud af i 80'erne, han har uddannet sig fuldstændig ud i arbejdsløsheden. Der er ikke nogen, der har brug for freudomarxisme i dansk erhvervsliv. 90'erne, det var der, hvor jobbierne kommer frem. Og jobbierne, det var der, hvor vi skulle frisætte os materielt. Ikke ideologisk, men materielt. Det var der, hvor vi havde den store hommer, selvom at, du ved, inde i byen og sådan noget. Det gav ikke mening, vel? Og lige præcis i år 2000 sagde han sådan her til mig og min søde kone, Pernille. Hvor våger I at sætte børn ind i den her fremtid? Hvor våger I nationalstaten, velfærdsstaten, rasler ned? Ikke? Vi kommercialiserer os ind i vores hjerter, ikke? Og EU er hele helvede. How dare you? Det, der er interessant, det er selvfølgelig, at Torben passede perfekt ind i 70'erne. Hans værdisystem, kompetencer, hans kvalifikationer, måden at være på. Og vi har altså alle sammen et eller andet årti, hvor vi bare passede pisse fedt ind. Ikke? Og det kan være Duran var bare pisse fed, ikke? Og det kan være det kan være Depeche Mode, ikke? Og du skulle til at sige Barbie-gøb, det går ikke. Ej, det var et kompliment, ikke? Men historien er jo ikke... er jo ikke reversibel, så vi kan ikke komme tilbage. Men vi skal bare huske på, at dem, vi designer til, er der også nogen, der sidder i et andet årti. Så godt er vi, hvordan får vi det hele til at virke i fremtiden? Ja, men der er også nogen, der kigger på fremtiden, som en reproduktion af noget, de godt vil tilbage til dengang tingene bare var enklere. Ikke? Hvor design var et godt design, og ikke alt det der med strøm og fis. Ikke? Og så har vi dem, der er nutidsorienterede danskere, og faktisk hele verden. De siger, at hvis jeg spurgte dem samtidig sidste år, hvordan kommer 2000 og 20 til at se ud. Så vil sige, ja, 2020, det er 2019, bare med 5% bedre vejr. Det er sådan, det er. Vi kan ikke se fremtiden. Og der har man jo virkelig brug for designer. Så nu skal vi vise jer den fremtid. Nu skal vi faktisk designe den der fremtid, som I ikke kan se. Og så er der selvfølgelig alle dem, som er meget fremtidsorienteret, hvor de tænker, jamen fremtiden, det er mit kreative refugium. Det er der, hvor jeg underslipper realitetens tyranni. Det er der, hvor jeg skal lege bolden. Og dem, de vil bare sidde i førersædet. Og corona, pisse fedt, vi nedlægger arbejdspladserne. Nu skal vi ud og lave noget rigtig fedt, og det bliver meget cooperative, og det bliver meget alt muligt. Og der er selvfølgelig noget med at sige, hvordan får vi egentlig inkluderet alle de her forskellige perspektiver ind i den måde, vi arbejder på. Fordi verden er ikke, som vi ser den. Verden er, som vi ser den. Vi ser ikke verden, som den er. Den er klassiker, ikke? Og så vil jeg lige gøre sådan her. Den tager vi lige væk med. Den får I på slide. Den får I også på slide. Her er det. Og den underliggende ting, der ligesom er sket, og som vi alle sammen har været opmærksomme på, det er jo, der er en strukturel misfit mellem den måde, vi har institutionaliseret vores offentlige sektor og vores arbejdsmarked på, og de reelle behov, der faktisk er. Og det er jo derfor lige pludselig design thinking. Så vi skal faktisk hen i sandkassen, fordi der er en dissonans mellem et eller andet, mellem noget, vores egen selvforståelse, fordi vi har haft en dagsorden
om effektivitet. Vi skal have det meste ud af vores ressourcer. Vi skal have det meste, der skal knaldes igennem. Der er nogle KPI'er, der skal løves igennem. Ikke? Men herover er der sådan noget med, hov, civil ulydighed. Jamen kan du ikke lige lægge tingene, før du kan være inde hos os og være med i vores advokatservice, så skal du lige lægge alle dine ting op på en måde, så vi kan forstå det. Og når du har gjort det, så kan vi tale sammen. Og det var der så nogen, der sagde, måske skulle vi gøre det lidt anderledes. Og sige, hvordan sørger vi for, at vi får det bedste ud af de ressourcer, vi har? Og det er bare et andet spørgsmål. Og det, der er rigtig interessant, det er, når man som virksomhed sidder, eller som offentlig styrelse sidder, og siger, når man kan gøre det der, så har man også en modenhed til at faktisk kunne automatisere det der. Og det, vi kan automatisere, gør jo bare lige pludselig, at vores ydelser ryger meget mere herover, og det sker på nogle menneskelige præmisser. Og det er jo der, design thinking på en eller anden måde også kommer ind. Eller hvad? Eller rigtigt? Og I må godt sige, ja Thomas, det er feedback. Ja, sådan der. Og det er jo lidt den der tid, som vi var inde i, og jeg tror, at Nynne sagde lidt, da de hørte det. Jamen, er det sådan, er vi i krisetid? Nej, det er vi sådan set ikke. Men det, der er sket med verden, det er, at vi flytter os. Og vi må acceptere det vilkår, at der er en vilkårlighed i vores verden. Det vil sige, at vi lever, og vi designer ind i en verden, hvor der er en øget vilkårlighed. Så det der med one design fits them all eksisterer bare ikke. Og det betyder altså, at der er ting accelererer, det er flertydigt, det er kompleks, og det er bare en anden logik at være i. Så vi lever altså, alle os lever mere usikker og risikofyldt verden, og det er den præmis, der er. Og det er bare, sådan er det. Og det bliver sværere og sværere at navigere for alle mennesker, og hvor er de der referencepunkter? Hvor er de der referencepunkter, som vi kan tage og føle på? Og det er jo der, hvor designerne kommer ind, og så er der altid, og måske ikke jer, fordi I alle sammen er nærmest designer. Er det ikke rigtigt? Men der er altid nogen, der altid kommer og spørger, Thomas, det der, er det ikke fra Asien, det der billede? Nej, det er Photoshoppet. Det kan man godt i dag, ikke? men nu kommer vi hen til noget, der er sådan er interessant. Fordi hvis man skal som fremtidsforsker gå ind og kigge på design, og sige, hvor er der nogle ting, der er virkelig interessante, så er det det der med, at man bliver spurgt om, og det var også det, der var præmissen for, at jeg skulle komme, hvordan designer man til en ukendt verden? Altså ideen om, der er en destination, mine designs skal ind i. Så vil sige, hvis jeg bare kan spå om det, så kan jeg lave det, så kan jeg placere det ind i det. Og sådan tænker man altså ikke. Fremtiden er ikke en destination, det er en retning. Så der er en klar forskel. Sige, hvad er det for en retning, man designer hen efter? Og den måde, som vi får retning på tingene, når vi skal sige, hvad er vores bedste bud på retning, det er at sige, det er megatrends. Og megatrends er jo bare de der store udviklingsveje, som der er, og som har været her i 10 år, og som også er de næste 10 år. Og de skal forestille, at I har en klode, så er nogle store, store transformationer, der sker, der former alle forandringer. Både de bitte, bitte små, den måde, vi lever på, men også de store, globale strømninger, der er. Og jeg vil sige, dem, altså, I kender dem godt. Det er sådan teknologisk udvikling, acceleration og kompleksitet, det er polarisering af vores verden, det er øget individualisering, så er det netværkssamfundet, demokratisering, altså ting skal blive transparente, beslutningsprocesserne skal decentraliseres, de skal være distribueret, det er fokus på sundhed, det er bæredygtighed, globalisering og demografisk skift, vi urbaniserer, så lever længere og længere. Alt det der, det kender I sikkert godt noget til. Men det er meget få virksomheder, meget få organisationer, der faktisk går ind og tager konsekvenserne af det. Og siger, hvad betyder det så egentlig? Vi ved godt, det er det, men hvad betyder det? Og for os, der siger, tænker vi sådan her. Vi tænker, forandringer er ikke gode eller dårlige. De er værdineutrale. Så når vi alle sammen bliver ældre, så er det rigtig dårligt for Koldings tennisklub, men rigtig fedt for Koldings golfklub. Og det vil sige, at de forandringer, der er, skaber både risici for nogen, men skaber faktisk også et mulighedsfelt for andre. Og det er det, der er konsekvenserne. Og det vil sige, at man til designer skal man sige, hvordan kan vi i vores designprocesser, hvordan kan vi gå ind og adressere det her? Hvis vi ikke går ind og adresserer det her aspekt, hvilken risiko løber vi så i vores design? Hvis vi går ind og adresserer det, hvilke muligheder får vi, opstår der så? Og hvordan er det egentlig så, vores effort required? Hvordan skal vi så faktisk gå til det? Og alt det der, det er jo der, hvor I sidder. Smack in the middle. Det er jo jer, der skal finde ud af det her. Det er jer, der skal finde det der kryds, det der krydssektion. Det er jeres design,
der jo faktisk skal finde orden i det der, så det, der er intangible, faktisk bliver håndterbart igennem design. Så jeg har jo en kæmpe opgave. Og så vil jeg sige, og så er det selvfølgelig dem her, som selvfølgelig ligger hus til, ikke? Men det er bare, at man skal tænke, at man kan ikke gemme sig for en megatrend. Så man kan ikke gå ind og sige, nu ved jeg ikke, om jeg kan gemme mig for skærmen, man kan ikke gå hen under bordet og sige, det der med bæredygtighed, den grønne omstilling og digitalisering, den gider vi fandme ikke. Og så kommer vi ud, 4 år efter, og siger, nå, puha, så er den måde lune væk. Nå, skal vi så starte? Den går ikke, så man kan ikke gemme sig. Og det, der er rigtig vigtigt, og der, hvor I befinder jer, som faktisk er ret fedt og ret svært, det er at sige, I ligger jo i krydsfeltet mellem, at der er noget teknologi, giver os nogle muligheder. De kan enable noget. Og så er der altså også noget, der blokker de her enablers. De er alle de her ting, vi kunne gøre. Og det er lovgivning. Bare tænk på Uber for eksempel, ikke? At det var sådan en, der kom ind, og så kunne vi sgu ikke rigtig finde ud af det. Så der er nogle muligheder, der bliver blokeret. Og det der felt mellem, hvad der er muligt, og hvad der blokerer det, det er der et friktionsfelt. Og det er der, I befinder jer. Det er jo der, hvor fremtiden skabes. Det er der, hvor fremtiden formgives. Det er der, hvor man skal træffe nogle valg. Og der sidder I jo. Vi skal gøre så arbejde godt. Så sidder I lige det der felt om, hvad kan lade sig gøre, hvad er modenheden, og tror jeg oven i købet, skal jeg passe på med at sige det, men der er jo lavet, I har nogle begreber, der hedder Maya omkring det, hvor modent skal er et marked, før man kan introducere design og sådan noget. Så I er jo på sporet. Men det, der faktisk er ret interessant for en fremtidsforsker, det er det, der hedder spekulativ design. Fordi der sker der noget. Spekulativ design, kan man lige trykke på den her, det skal selvfølgelig være, gør vi sådan her. Hvordan går jeg tilbage? Okay, der er det her. Ja, bum, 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 bum. Ja, så gør vi lige sådan her. Spekulativt design. Det, der er interessant, det, jeg har først set det formuleret her, og det skyldes min ikke-viden om det, jeg ved ikke bedre, men jeg stødte på spekulativt design her, hos ham, der lavede augmented reality omkring det med at lave brillen for Google, hvor han sagde, spekulativt design handler om at forestille sig den verden, hvor produkterne findes, lige så meget som selve produkterne. Og det synes jeg er ret interessant. Fordi så designprocessen flytter sig fra at lave et eller andet en genstand, eller en løsning på et eller andet, til at sige, hvad er det for nogle verdener, det skal fungere i? Det er halvdelen af hele vores design. Og det vil sige, når man laver den brille, skal man forestille, hvilken samfund der er, og hvilken typer. Og det kan man sige, Google var så ikke skide god på scenarieprocesser. De lavede én. Og derfor kan man sige, at det blev sgu ikke rigtigt til noget andet i noget industrielt design. Men ideen er altså, hvordan laver vi verdener? Og det er jo det, vi laver. Jeg ved ikke, om I kan se det her, men det vi laver, det er at sige, når vi arbejder med fremtid, så arbejder vi med nogle begreber, der hedder, hvad er den mulige fremtid? Hvad er den plausible fremtid? Og hvad er den preferred fremtid? Der er forskel. Når man laver scenarier, og man så spørger virksomheder og siger, hvilken scenarie tror du egentlig, der så kommer til at udfolde, så siger de, jamen det er det der. Hvor vil du gerne hen? Jamen det er det der. Okay. Så der er det, man er altså ikke vant til at arbejde med forskellige fremtider og fremtidens betydning. Hvad er det for en fremtid, vi faktisk har? Og det er ret vigtigt, fordi den sandsynlige og den mulige hænger ikke altid sammen. Og den der, den probable future, det er jo noget med, hvor man faktisk har lavet nogle scenarier og lavet nogle wildcards. Og scenarier, hvis jeg skal kigge lidt på det, det er det her, som jeg talte om før med COVID-19. Man kan lave nogle scenarier, det er virksomhedsspecifikke scenarier omkring the future of insurance, hvor vi siger, jamen, vi vil se et forsikringsmarked, hvor der er nogle big tech virksomheder, der har en masse data, vi skal op mod. Er det den virkelighed, vi skal designe ind i? Eller skal vi faktisk gå mere ind i nogle agile networks, lokale networks, hvor man får forskellige spillere ind, industri ind, og det er der, vi skal spille. Hvad er vores raison d'être? Hvad er vores meaning of being? Skal vi lave forsikring, eller skal vi faktisk lave life enhancement, fordi velfærdsstaten kommer til at blive mindre og mindre? Så vi skal faktisk gå ind og sikre. Ikke for sikre, vi skal sikre, at du kan få en god alderdom, og det skal være et olde kolde, og du skal have en vis levestandard. Så lige det er bare forskellige scenarier. Og så, hvad er det, vi designer ind i? Vi åbner feltet op, og det er det så omværelsen med COVID-19. Så vi arbejder altså med scenarier, og grunden til, at vi gør det, det er selvfølgelig fordi det her, at man jo ofte møder en opfattet spilleplade. Men det vi jo selvfølgelig skal, det er at sige, hvordan ser den fremtidige spilleplade egentlig ud?
Hvad er det der, hvad, hvis vi folder de der forskellige fremtider ud? Så kan man sige, jamen, hvad er så din strategi? Hvad er din designstrategi? Hvad er din innovationsstrategi? Det afhænger selvfølgelig af den kontekst, du er i. Og hvis du befinder dig der, så er det bare anderledes, end du befinder dig der. Så derfor handler fremtidsforskning om at skabe rigtig gode fremtidssikrede beslutninger lige nu, ved hjælp af, at man bruger fremtiden som, nu, som et beslutningsrum. Bum, gør vi det herhen? Dum. Og så kommer der også, og det her, det siger, hvordan gør man det rent praktisk? Det er en digter sved. Det er, at man siger, okay, vi har fået lavet nogle scenarier om vores omverden. Og de scenarier kan føde nogle idéer omkring nogle designs. Det vil sige, at vi har nogle scenarier, der ligesom der skaber nogle piringer, nogle pulser ind i nogle innovationsmuligheder og nogle gode idéer. Altså, 5 stjerner? Nå, okay. Kontekst. Eller du kan gå den anden vej, at du faktisk kan have lavet nogle rigtig fede, gode idéer, som at det her, det er ret fedt, det her. Men så kan man køre dem op imod, teste dem op imod nogle scenarier. Og hvis man ikke har haft designer ind over designthinkere og alt det, de fede folk, ikke? Så ser vi, at de ofte ligger i et scenarie. Ikke? At stort set hele buljen ligger i et scenarie. Så det der med at arbejde, det er sådan en måde at arbejde med det på. Og det her, designere, de gør det fandme godt. Og det her, okay, der var totalt pause. Jeg har gået 7 år på universitetet på psykologi, så ved jeg altså sådan noget. Og her havde jeg regnet med, sagt, ja! Yeah! Men, altså kravene stiger. Og kan I bare blive ved med at gøre det samme? Hvor bare bedre? Nej, det kan I selvfølgelig ikke. Man skal selvfølgelig gøre noget, der er anderledes. Ikke? Og det her, Nynne sagde det, der er tonsvis med nok og alle mulige ting og alt det der. Men det, der er interessant, vi kender alle de der historier, det er, hvis man tager en boghandel for eksempel, ikke? Så dejlig fjern, ikke? Så kigger vi den igennem. Der er en kerneforretning på Skinnergade i 92, ikke? Det er dannelse. I 2003, boghandleren, det var distribution, kerneforretningen. Og herover 2007 blev digitalisering. Og det rejser grundlæggende spørgsmål om designs berettigelse. Det rejser grundlæggende spørgsmål om, hvis man laver designs, hvad er longevity, hedder det på dansk? Hvor lang tid er det relevant, og hvor lang tid er det egentlig værdiskabende? Og kan vi egentlig lave nogle designs, som udvikler sig? Og der tror jeg lidt tanker, jeg fik en, jeg synes der var en, som jeg rektor har, skrev noget om, at der var en studerende, der havde lavet noget med en sko, hvor man så kunne udskifte noget. Og det er interessant, fordi kan vi egentlig upgrade vores designs? Og jeg var på Google for nogle år siden, hørte ind i en anden sammenhæng med noget rock and roll og sådan noget, hvad man kunne lære af det. Men der havde man jo det, man skulle lave noget arkitektur. Og det, jeg synes, var ret fedt dengang, man kom på sporet, det var at sige, hvordan behandler vi architecture, ikke som hardware, men som software? Så hvordan overfører vi software-præmissen på hardware? Det synes jeg var ret interessant. Altså, hvordan er en multifunctional architecture, hvor vi kan opgradere det og det andet? Det synes jeg bare var fedt. Så nu, altså, og det er jo lidt det der med, hvor lang tid... Og jeg skal huske tiden jo. Satans. Ej. Ikke? Okay, ja, så gør vi noget. Vi laver en lille leg. Også jer bag skærmen. Nu lukker jeg lige øjnene i 2 minutter. 1, 2, 3. Luk øjnene. Bam, badam, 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 badam. Badam, den her tager vi lige. Og så lukker vi lidt ned for det. Og det er, at vi lever i en verden, og det er vi meget opmærksomme på nu her. Det er noget af det, vi inde på instituttet har kæmpet med i de sidste 1,5 år. Det er, at vi lever i en verden, hvor vi kan se, at vores forventninger hele tiden accelererer. Og det betyder, at i gamle dage talte vi jo om, at der var sådan noget industriel konvergens, altså nye spillere kom ind på et eksisterende marked, og ligesom disruptede det hele. Ikke? Det, der er interessant nu, det er faktisk, at de forventninger, der er i en særlig praktisk kontekst, user expectation, user experience, kopieres fra et felt domæne over på et andet. Det vil sige, når jeg her i Kolding parkerer med Easy Park, og jeg får en bøde her 1,5 time efter af kommunen, så går jeg ud, så tager den og siger, hey, kommune, pis mand, så tager den op for at betale den. Og så står der, nej, sivkort, SI, et eller andet, knald. Og så ringer jeg, fordi jeg er hysterisk, til borgmesteren og siger, hvad fanden sker der? Hvad sker der her? Hvorfor kan jeg ikke betale? Så siger jeg, ja, kære Thomas, slap af, det kan du heller ikke i nogen andre kommuner. Og siger, jeg er da ligeglad.
Fordi at jeg har overført en forventning til en anden fra en praksis til en anden. Man kan ikke sige, hvordan er det så, vi skal gå? Hvad kræver det at være studerende her, eller hvordan kræver det? Og det så det transcenderer faktisk en praksis, man er i. Og det er faktisk scary, fordi det disrupter faktisk lidt de der design thinking processer. Og nu kan jeg se, nu går det nødende at røre på sig. Så vi lukker lige øjnene lidt. Nå, lille funny ting, det er jo. Og her er alt den acceleration, ikke? Så er der flere, der søger ind på Paradise Hotel, ind på de danske læreruddannelser, ikke? Og du ved, det betyder bare, at man skal virkelig rumpe sig for, som virksomhed. Ham i blåt er rigtig glad for fedt design. Ham i sort synes, at designet er lidt... Han hænger lidt med ørerne, ikke? Men det, der sker, det er jo bare det der med, at vores verden skrumper det øjeblik, vi er i. Det skrumper, bliver kortere og kortere. Samtidig verden og kompleksiteten bliver større og større. Og det hedder shrinking of now. Og det gør, at der kommer to nye fundamentale behov. Nemlig et behov for, at folk ikke gider alt bøvlet. Bøvlet skal væk, og så vil jeg gerne gå ind i noget design, hvor jeg bliver bedre af det. Så jeg skal blive en bedre foredragsholder, jeg skal blive en bedre psykolog. Det er faktisk de to fundamentale behov, der er. Det skal være lettere for mig at komme ind her og lave det, jeg nu skal lave. Det skal designes ordentligt, og så skal det gøre mig bedre. Den nye luksus er det der, et bedre og et nemmere jeg. Og den her kender jeg sikkert alle sammen godt. Men det, da jeg stødte på den, var ret fed det der med Amazon Go. Du går ind i en butik, du shopper, der er ikke nogen kø, der er ikke noget som helst. Mantraet er, the best service is no service. Det er ikke sådan noget med, det her er en kiosk, nu skal du tage en ko i hånden, og så skal du tage din punkt frem og være klar til, om du har taget vare. Så møder du en person lige om lidt, og hun vil spørge dig. Altså, konteksten er væk. Det svarer til, at man kommer ind her på en skole og siger, hej, det er en undervisningskontekst. Hvor er det dejligt, du er her. Du er studerende, jeg er lærer. Der er konteksten forsvinder. Og det er faktisk ret interessant. Ikke? Så man kan sige, i fremtiden, ja, så the best design is no design. Og kan vi ikke afrunde der? Og så resten er selvlæsning, ikke? Tak. Jeg tænker bare på, Thomas, hvem skal alle de gamle damer så tale med? Det er jo deres eneste sociale kontakt nede hos købmanden, ikke? I kassen. Ja. Så bortfalder den. Så ja, men det er jo lige præcis det med det er jo det hele det teknologiske samfund, ikke? Hele diskussionen om, at hvem er det så, man skal være sammen med, ikke? Og der er det jo sådan, når man møder folk, så enten taler man i sådan dystopien, hvem er det, mormor skal tale med i den teknologiske verden? Eller det er dem, der jubler, hey, hvor bliver det fedt, men det er jo alle dem, der ikke skal arbejde, det er rigtig fedt, og nu er vi sociale, og vi skal bo i Olle Kolde sammen. Og, jeg kan jo ikke svare på det spørgsmål. Nej, det skal det. Men det, der er interessant, det er jo... Jeg kan godt tænke mig at høre, hvad sagde du egentlig til Toyota, da de spurgte om, hvordan de skulle få solgt en bil til Camille? Det, jeg sagde, det egentlige spørgsmål er, det er reformuleret, framet over til, hvem kommer til at eje fremtidens bilpark? Og jeg vil sige... Nu, hvis jeg alligevel må give, jeg giver ikke svar på det, men en strøtanke er jo, at jeg vil sige, noget af det, der ligger, altså, og det er jo, the best design is no design. Og du talte med mig i går, og sagde, Thomas, hvad med det der nudging? Altså det der, når design fremmer en bestemt adfærd. Det kender jeg, som det sidder, det er jo, har været noget, vi har talt om. Men det der egentlig, det er jo, jeg bekymrer mig for, at den nudging, der er, er retningen ikke rigtig. Det er effektivt, men er retningen rigtig? Kan I følge med ind? Hvor fører det egentlig hen? Og der bliver det lige pludselig det, at hvis man går lidt videre i design-traditionen, så stiller du faktisk et fantastisk spørgsmål, Lønne, fordi du stiller det her spørgsmål. Det er, hvis du ved det der med, at vi skaber teknologien, så skaber teknologien os. Så vi ikke nok med, hvis vi skaber et design, så skaber designet os. Og hvad er konsekvenserne af de designs, vi egentlig laver? Og er det egentlig den verden, vi ønsker at frembringe? Og det bliver en etisk, moral stand. Mm. Vi behøver ikke gøre det, bare fordi vi kan gøre det. Nej, det gør vi nemlig ikke. Og designerne skal ikke bare designe det. De skal ikke bare sige, det er smart, fedt og woo i en eller anden fremtid. De skal faktisk, man begynder at kigge på substansen. Er det noget, vi skal frembringe? Hvad er det for en verden, vi skaber? Ikke? Men Thomas, jeg forstår jo godt det her med, at man... Både som fremtidsforsker, men jo også som virksomhed, skal optegne nogle scenarier. Altså, du taler ikke om fremtiden, du taler om flere fremtider. Yeah. Det synes jeg også giver meget mening, fordi det er jo også noget med at finde nogle tendenser, man tror på, og så prøve at betone dem og fremskrive dem.
Ja. Det, jeg så synes er interessant, det er, hvordan forbinder man så prikkerne? Hvordan ved man, hvad det er for nogle rigtige tendenser, man skal betone? Ja. For jeg synes jo faktisk, det der billede fra 50'erne var ret godt ramt. Ja, altså også, du ved, designet på køkken og sådan noget helt fladt og store glasvæg og sådan noget. Kulturen. Men altså, så hvordan ved I som forskere, okay, det er nok den der, den der, vi laver ikke predictive science. Vi laver ikke noget med, sådan her bliver fremtiden. Hvis vi gør det, så laver vi vores arbejde dårligt. Men det gør du vel i kraft af, at du optegner nogle. Vi formulerer nogle mulighedsrum og siger, hvis det er den her forskellige mulighedsrum, hvordan kan I de her, lad os sige 10 år frem, hvad er det så for nogle beslutninger, du skal træffe i dag i forhold til det? Så derfor undgår vi lidt spørgsmålet. Ja, det kan jeg da godt forstå. Men det er jo også det der med, at vi er jo en tradition, hvor at vi tænker jo, at vi skal levere puslespilsbrikker ind til demokrati, puslespilsbrikker ind til virksomheder, men det er jo dem, der skal samle puslespillet. Ja. Så vores processer stopper ind i født ind til strategisk diskussion. Vi går ikke ind og formulerer strategier for folk. Vi går ind og siger, før du laver en strategi, så får du lige noget ordentligt noget, der faktisk, lad os lige se verden på en ordentlig måde. Ikke? Og derefter, så kan vi godt give nogle aftegninger, men det sker altid, vi arbejder sammen med dem. Ikke? Ja. Fordi det, jeg synes må være svært som virksomhed, det er, okay, vi kan godt se os selv i mange forskellige scenarier, men på et eller andet tidspunkt skal man lægge en strategi, på et eller andet tidspunkt skal man sige, okay, det er nok det her over af, vi tror på. Ja. Ikke? Okay, det er faktisk et super godt spørgsmål, fordi fremtiden ligger ikke i et scenarie. Nej. Vi bruger scenarier til at kvalificere vores beslutningsprocesser, og så bliver fremtiden nok nogle hjørner alle sammen. Men i stedet for, at vi står sådan og siger, gud nej, du kommer tilbage på os, så har vi faktisk et beredskab til det. Og der, jeg synes også, det var rigtig fint, at en af dem, der talte før, siger, har man et beredskab til at håndtere. Mm. Og der i vores pixie-udgaven er at sige, man skal have en radar som virksomhed. Horizon scanning, hvad der dukker op. Så skal du have et skjold, der siger, hvordan laver vi nogle talpas? Der er nogle risk i det der. Risk assessment. Det der kan vi bare tilpasse os sådan og sådan. Så arbejder vi det. Det er faktisk ret godt. Og så har vi et svær, hvor vi siger, det her kan vi ikke adaptere os ud af. Det bliver vi nødt til at udvikle os ud af. Og her skal vi faktisk, så udvikler vi os ud af nogle ting. Så det er sådan et beredskab, man på en eller anden måde kan håndtere det med. Så også et sidste spørgsmål, inden jeg slipper her. Og det er ikke sådan specielt knyttet til det, vi har snakket om i dag, men alligevel knyttet til nogle af de megatrends, du beskrev. Fordi i går snakkede jeg med Ulrik Vestergaard, som er vicegeneralsekretær i OECD. Ja. OECD har 4 megatrends, de tror på, og en af dem har været globalisering hele vejen igennem. Ja. Nu taler OECD om en permanent deglobalisering. Altså, de tror på, at vi kommer til at flyve meget mindre. De tror på, at vi kommer til at besinde os på, at vi ikke skal sejle ananas fra Brasilien hele tiden til Danmark. At man spiser råvarer på det tidspunkt, hvor man har råvarer osv. Og er det også dårlige nyheder for en åben økonomi som danske, fordi 800.000 arbejdspladser er bundet op på eksporterhverv? Det bliver lige nødt til at have din holdning til, fordi jeg tror, jeg kan sagtens se det til den holdning, tid, holdning under, det er jo synspunkt. Under corona, ikke? Men tror du på, at der kan være noget i den tendens? Det har vi set i mange år. Vi har set det med, at vi jo outsourcet på grund af billig arbejdskraft. Og det, men vi kan se nu her, at der er simpelthen de synes bare med forsyningskæderne, og vi kan faktisk se, at vi også med hele bæredygtighedsdagsordenen, der er mange dagsordener, der går ind, om, hvor det her giver rigtig, rigtig god mening. Og så helt den store grønne omstilling, altså, som jo er, som vi, der er nogle klimamål, vi skal nå, og hvis vi tager dem reelt, ikke, og ser, hvor meget af det, der er her, er egentlig produceret lokalt, hvor meget af det her er egentlig bæredygtigt, ikke, så står vi alle sammen nøgne herinde, ikke? Altså fordi at det opfylder, og ikke mere, så man kan sige, at det der opportunity space er kæmpe, kæmpe, kæmpe stor. Ja. Ikke? Men det kræver altså mod, og det er jo ikke alle, der køber ind nødvendigvis på sustainability development goals. Det er jo ikke alle. Det, vi kan godt se, og jeg rejste faktisk det spørgsmål sidste år, helt i starten. Kan vi se nogle events, af nogle udfald, der gør, at SDG'erne mister betydning? Mm-hmm. Ja, det kan vi godt. Vi kan se, altså når vi har en Trump, der afmonterer også de multilaterale samarbejdsaftaler, gør dem til bilaterale for at optimere det, så ser vi faktisk, at verdenssamfundet jo svækkes, og hvis corona får lov til at drønne ud af, så kan der faktisk ske en disintegration af hele det internationale samarbejde. Men nu er der jo sket også et nyt udfald, ikke? Lad os se, hvordan tingene går, ikke? Men det er en reel bekymring og en reel kæmpe mulighed for dansk erhverv, ikke? For det er nemlig lige præcis begge dele. Thomas Køkken, tak fordi du kom. Tusind tak. Tak. Jeg vil godt give dig 5 stjerner alligevel.
Nå, mine damer og herrer, vi er nået frem til dagens sidste taler. Det er ikke nødvendigvis en super taknemmelig opgave at komme efter Thomas Gøjken og tale, men hvis der er nogen, der kan løfte den opgave, så er det jo rektor på Designskolen, Lene Tango. Velkommen til, Lene. Tak. Når man er på hjemmebane, så får man altid den her type opgaver. Oplæg lige efter frokost eller lige inden frokost. Jeg har glædet mig rigtig meget til at stå her i dag, og jeg er helt vild med, at fremtidsforskeren ikke kan gå tilbage i sin slide. Det er lidt af et benspænd. Nu skal jeg se, om jeg selv kan finde ud af at mestre den her. I 2019 var jeg inviteret af Forsknings- og Uddannelsesministeriet til at interviewe Richard Miller, som er rektor på Olin College i Boston, som er verdens bedste ingeniøruddannelse. Og jeg stod der på scenen og havde selvfølgelig forberedt mig godt. Og det, som Richard Miller han bygger hele sin tænkning på, det er faktisk design. Han sagde sådan lidt forenklet, at vi er gået fra at betragte de vestlige især økonomier som vidensøkonomier, det var i 60'erne og 70'erne, så kom hele entreprenørskabsparadigmet, iværksætterparadigmet, som vi jo stadigvæk i den grad tænker og lever med i dag. Og så sagde han, at design, det er fremtidens paradigme. De virksomheder, som tænker design, som tager design ind, bruger designmetoder, det er dem, som kommer til at overleve. Og det sagde han, fordi at han er amerikaner, men også fordi, at når han kiggede på de virksomheder i USA og i verden, der klarer sig allerbedst, så er det virksomheder, som er designdrevne. Og vi har allerede fået præsenteret nogle af dem. Amazon, Google, Facebook. Alle de verdensledende virksomheder i dag er drevet med afsæt i design. Og hvad betyder det? Jamen det, Richard Miller sagde, det er, at det betyder, at man som virksomhed først og fremmest tænker i mennesker. At man inddrager kunderne, borgerne. At man hele tiden har det som sit væsentligste pejlemærke. Og så har man også forstået, sagde han, når man tænker design, at man skal arbejde med det, der bevæger mennesker. Det, der gør, at kunderne får lyst til at handle lige præcis med mig og ikke med en anden. Så jeg stod der, og så sad Elisabeth Gerner i øvrigt nede blandt forsamlingen, fordi jeg talte til rektorerne i hele Danmark. Og jeg må indrømme, før da, der havde jeg ikke tænkt ret meget design. Men der gik simpelthen en pros op for mig. Og det er måske den væsentligste grund til, at jeg valgte at sige ja til at blive rektor på Designskolen. Det er simpelthen fordi, jeg tror, at vi har at gøre med en disciplin og en måde at tænke på, som har så mange muligheder i sig, og som vi, alle jer, der sidder her, har fattet det, men som vi slet ikke benytter tilstrækkeligt. Vi kan simpelthen skabe en bedre fremtid, vi kan skabe et bedre liv, og vi kan komme til at arbejde meget mere bæredygtigt, som Camilla var inde på. Og så er det gode spørgsmål selvfølgelig, hvad er det så altså det der med design, hvad er det, det kan? Og der er to ting, der for mig står fuldstændig klart. Og det er, at design, det er en handlingsorienteret videnskab og praksis. Designere, de handler på de problemer, de står med. De gør ting, de skaber ting. De skaber både materielle ting, men også immaterielle ting. Så det er det væsentligste, og der er simpelthen ikke, og det er al respekt for alle de andre videnskaber, der findes og discipliner, der er ikke andre discipliner, der har det så meget i deres DNA, som design har. Og så den anden ting, som er vigtig, som flere af jer har nævnt, det er, designere tænker og arbejder visuelt. Designere er i stand til at reducere kompleksitet, er i stand til at formidle tunge juridiske problemstillinger, som eksempel, på en overskuelig og elegant måde. Mit eget fag, psykologien, nu har vi haft to psykologer på scenen, kan også godt noget med mennesker, men har faktisk ikke de her to karakteristika som deres fuldstændig centrale DNA.
Og behøver vi så at vide, hvad design er, som Christian sagde? Nej, det gør vi ikke. Og en af pointerne med dagens konference, og med at en designskole står i front sammen med Design to Innovate, det er jo, at vi sådan set kan lære noget om det her. Der er ingen, som ikke er designer, som behøver at blive designer for at kunne arbejde med design. Men vi kan uddanne os i det her. Det er lidt ligesom, hvis man gerne vil blive god til matematik, så ved man godt, at man skal øve sig. Og det er vi alle sammen enige om. Når det gælder design, og det at lære noget af det, som design kan og designere kan, jamen så skal vi selvfølgelig også øve os. Og ja, vi kender ikke det næste bjerg, vi skal bestige. Vi ved ikke, hvad fremtiden kommer til at kræve af os. Men en ting, som er fuldstændig, tror jeg, naglet i sten, og hvad vi nu ellers skal gøre med den slags, det er, at vi skal uddanne os. Og vi skal uddanne os livslangt. Og vi skal også, tror jeg, eksperimentere med, hvad design skal være i fremtiden. Designskolen Kolding, det er, hvis ikke I vidste, så er det verdens mindste universitet. Det er også, i hvert fald når vi står i Kolding, så siger vi også, at det er Danmarks bedste designuniversitet. Det er selvfølgelig i al respekt for alle de andre gode uddannelses- og forskningsinstitutioner, der også arbejder med design. Men vi mener det faktisk. Vi er et talentværksted for dansk design, og vi er også et forskningscentrum for dansk design. Og så er det faktisk sådan, at en tredjedel af vores finansiering kommer fra partnerskaber med virksomheder, organisationer. Det kommer fra uddannelse af medarbejdere, som nogle af jeres. Og det er ret unikt. Og det er vi faktisk verdenskendt for. Og det tror jeg i øvrigt siger noget meget væsentligt om det danske samfund. For mig er det en af nøglerne til, at vi har så relativt meget velstand, som vi har, at vi har fået skabt et samfund, hvor mange mennesker faktisk har et godt liv. Det er, at vi uddanner os livslangt. Vi lever i Grundtvigs land, og det er faktisk ikke tilfældigt. Vi ved godt, at vi skal blive ved med at tilegne os ny viden, og som skole vil vi rigtig, rigtig gerne være en ressource i den forbindelse. Vi vil rigtig gerne også lære noget af alle jer, fordi vi tror på, at vi gennem samarbejdet med omverdenen får den inspiration, der gør, at vi kan udvikle forskning og undervisning og kunstnerisk udvikling på højeste niveau. Hvor trykker jeg der? Der er jo lavet alle mulige, og Dansk Design Center har lavet glimrende undersøgelser af, hvordan design rykker forretningen. Og man kan sige, at er det virkelig nødvendigt, fordi det står jo, altså når Camilla fortæller, hvordan 10% af omsætningen i dag hos Pluspak er et resultat af at have anvendt designtænkning, er et resultat af at have fået mod ved at gå ind i et uddannelsesforløb, som var nyt og anderledes, jamen så burde det jo stå soleklart, at det skal vi alle sammen gøre. Men det gør det jo ikke nødvendigvis. Så det er vigtigt, tror jeg, at understrege, at design rent faktisk rykker forretningen. Der er mange, og det er jo ikke de indviede få her, men der er mange ude i verden, der tror, at design det er en et eller andet med pæne ting, og så er det i øvrigt også et eller andet, som en lille elite beskæftiger sig med. Og så er det også noget, som, jo, måske kan man få det ind lige, hvis man skal lave en lækker finish på noget, så skal vi have nogle designere ind over. Men det der med at forstå design som et afgørende ledelsesredskab, som Camilla fortalte om det, og forstå design som det, der kan gøre, at man kommer i kontakt med borgere og kunder, forstå design som det, der kan rykke en helt klassisk produktionsvirksomhed som Easy Food, jamen der er vi ikke endnu. Og det kræver, at vi bliver ved med at trykke på den her speeder, hvis det er den, vi har fat i, som handler om at virkelig få masseret en forståelse ind af, at design, det er en disciplin. Design, det er en måde at tænke på. Design, det er en måde at være i verden på, som man hele tiden skal kvalificere, udvikle, reflektere over. Og vi kan trække på McKinsey her, som er inde og have fat i os. Jamen, der er return to shareholders. Der er en hel masse afgørende fordele, som man får ud af at anvende design.
Det er mere end en følelse, som der står. Det handler om et bestemt lederskab og tage det på sig. Et analytisk lederskab. Det er mere end et produkt. Design handler også om at designe brugeroplevelser. Det handler om at involvere borgere. Det er mere end en afdeling, man skal nedsætte. Det bør betragtes som et krydsfunktionelt talent. Hvad betyder det så? Jeg synes faktisk, du Flemming sagde det meget godt en dag, jeg talte med dig, hvor du sagde, at I havde arbejdet med design i nu mere end 10 år. At det er en kulturting, man skal have fat i. Og at der, hvor du kunne se, at det rykkede, det var, når dine teknikere kom ind og sagde, skal vi ikke køre en designproces på det her? Altså der, hvor vi rykker fra, at design er noget, som nogle bestemte kan tage vare på, og så til, at design bliver en helt næsten naturlig måde at håndtere problemer på, definere problemer, tænke fremtidsscenarier på osv. Og så er det mere end en fase. Det er en kontinuerlig iteration. Hvad betyder det egentlig? For nogle år siden, der var jeg abonnent på Ulla Rabils PhD-afhandling på Designskolen. Ulla havde studeret forskellige modskaber og sådan også store modvirksomheder, og var på jagt efter, hvordan arbejder designerne egentlig? Hvordan tænker de? Og noget af det, som hun kom frem til, det er, at nogle af de fasemodeller, vi har for design, sådan set ikke er de modeller, som professionelle designere bruger. Og nu er det sådan, at modeller, det er som regel første skridt. Der, hvor man bliver virkelig virtuøs og virkelig sublim til noget, så kan man meget mere, end modellen tilsiger. Og jeg tror, det er der faktisk, vi skal hen. Vi skal hen og forstå design, jeg prøver at sige det, som en måde at være i verden på, som en måde at tænke på. Og det handler faktisk om at forstå det som noget, vi hele tiden gør. Som noget, der ikke bare ligger i en fase, men det skal være helt naturligt, at vi siger, hvad vil kunderne tænke? Det skal være helt naturligt, at vi tør klippe klistre med nye idéer, fordi vi har lært, at så kan vi minimere risici, fordi at vi kommer hurtigere frem. Og så er det et første step mod, kan man sige, great design. Og hvad er så det? Jamen det handler måske om det spørgsmål, som du, Thomas, adresserer. Hvad skal vi egentlig designe? For hvem skal vi designe? Skal vi overhovedet designe noget? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg tror, vi skal i retning af at ture og tænke, at vi måske skal, det lyder lidt stort, gentænke vores måde at lave samfund på, for eksempel. Gentænke vores måde at lave skoler på, for eksempel. Gentænke vores måde at lave ældreomsorg på, for eksempel. Altså, at vi begynder at forstå, at design er mere end en metode. Design er mere end en måde at drive ledelse på. Design er også et grundlæggende redskab til at kunne skabe bedre liv. Og der er vi ikke helt endnu. I dag har vi fokus på de små og mellemstore virksomheder, og vi tænker ikke så meget over det, vel? Men det er jo sådan, at når vi kigger ud i det danske erhvervslandskab, så er de fleste danske virksomheder små og mellemstore virksomheder. Vi hører som regel i medierne om de 1% virksomheder, som vi alle sammen kender, Novo Nordisk, Arla, Lego, præcis. Tak, vi skal selvfølgelig nævne Lego, vi taler design. Men i virkeligheden så er det jo altså de små og mellemstore virksomheder, der sådan set udgør erhvervsinfrastrukturen i Danmark. Vi ved også, at det typisk er de største virksomheder, som ansætter akademikere. Vi ved, at det tager noget tid at få effekt af en akademiker. Det vil sige, hvis man nu tænker, okay, jeg er klar over, at hvis jeg skal vækste min virksomhed, skabe en mere bæredygtig virksomhed, så skal jeg måske våge et øje og ansætte nogen, der kan tænke nye tanker. Hvis jeg så tænker, jeg ansætter en antropolog, eller jeg ansætter en psykolog, eller jeg ansætter en designer, så skal man vide, at det tager lidt tid, inden man får sådan en direkte effekt af det. Det er noget, man skal øve sig på. Hvis man har den tålmodighed, så ved vi, at det
giver effekt. Fordi du får mennesker ind, som er i stand til at tænke analytisk. Man får mennesker ind, som er i stand til at skabe en fremtid, som simpelthen professionelt er trænet til det her. Så der er altså simpelthen, mener jeg, i dag en helt specifik, væsentlig dagsorden, der handler om, at hvis vi skal have et bedre samfund, så skal vi også sørge for, at al den viden, der er i verden, at den også kommer danske virksomheder til gode. Og selvfølgelig i dag, den viden, der er om design, skal jo også helst komme danske virksomheder til gode. Vi ser alle sammen i øjeblikket de her, den her tv-udsendelse, eller jeg har set lidt af den, men den her med fremtidens designer. Har I set den? Møbeldesign og diverse andre typer af design. Noget af det, jeg tænker, når jeg ser sådan en udsendelse, udover at jeg kan se, at dem, vi uddanner i Kolding, de kan noget helt særligt. De kan nemlig tænke i metoder. De kan tænke analytisk på en helt anden måde, synes jeg, end de andre kan. De kan samarbejde også på kryds og tværs. Men så tænker jeg også, altså den der fortælling om Danmark som et designland. Den der fortælling om, at vi kan noget helt særligt, fordi vi er kreative og innovative og designdrevne. Jo, der er lidt vilden på laurbærrene over det. Vi skal ture, tror jeg, og tage det næste skridt. Og jeg mener, i dag har vi faktisk fat i noget af det, der kan udgøre det næste skridt i forhold til den danske designtradition. At vi begynder at forstå, jamen det er ikke kun møbeldesign, det er det også. Men det er simpelthen en måde at gå til problemerne på. Det er en måde at arbejde på. Der var noget, de der hæderkronede danske designere kunne, som vi skal tage ved lære af. De lyttede faktisk til dem, der skulle bruge produkterne. De stod der, hvor husene skulle bygges. De havde en kæmpe respekt for håndværket, for teknikerne. Og derfor er det en god pointe, det der med, næste gang, så skal håndværkerne også med på kursus i designledelse. Fordi det er fuldstændig afgørende, at vi får hele værdikæden med. Men jeg tror simpelthen, at der lige præcis i dag, altså, der er mange veje, men det her er en meget, meget afgørende vej til at blive ved med at udvikle det, som vi står på, som er en stolt tradition, og som er mere end bare smukke produkter, som simpelthen grundlæggende handler om en måde at drive forretning på, en måde at være nysgerrig på, en måde at lytte til almindelige mennesker på. De flotte og meget i dag dyre møbler blev produceret oprindeligt til FDB. Ideen var at gøre smukke produkter tilgængelige for så mange som muligt. Det er derfor, at vi skal have design ind i alle danske virksomheder. Og selvfølgelig hele verdens virksomheder, men vi kan jo lige så godt gøre brug af de fordele, vi har. Jeg tog lige to udsagn, man kunne tage rigtig mange fra deltagerne på de her forløb, og nu har jeg jo afsløret, at nogle af jer startede i 16. Jeg er først lige begyndt. Men super godt kursus. Jeg er stadig lidt bims over alt det, jeg har lært. Det har været en oplevelse at have lært designmetoden bagvendt på den gode måde. Tak. Det der, tror jeg, det udsagn siger lidt om, hvad vi er for en skole. Og en, der sagde til mig, da jeg kom den første dag, det her, det er sådan lidt et hula-baloo-hus. Altså. Og det kan man simpelthen, lige når man kommer ind, så kan man simpelthen, okay, det her, det er en måde at leve på, det er en måde at lave skole på. Og der var en af vores studerende, som lige er blevet færdig, han skrev til mig forleden dag, så sagde han, Lene, jeg ved, du kan, men jeg vil lige sige det til dig. Den magi, der er, den må aldrig forsvinde. Det var meget smukt, det. Der er noget der. Vi tør godt gøre tingene bagvendt. Vi tør godt putte noget magi ind i tingene. Og det tror jeg er ret væsentligt for at bevare energi, motivation osv. Fantastisk fedt kursus, især det, at man arbejder med sin egen virksomhed, var godt, så det ikke bare var praktiske øvelser for sjov. Jeg tror, noget af det, der karakteriserede det her kursus, som I har været på, det forløb, I har været igennem, nogle af jer, det er, at det har ikke bare været for sjov øvelser, det har været i jeres egen virksomhed, I har kunne arbejde med som case. Og det er det, vi ved virker, når vi... Altså det store problem med alle kurser er jo, at det er svært at lave transfer over til sin egen virkelighed. Men her har vi altså et design, som gør en forskel der. Ja, jeg skal fortælle lidt om, hvordan vi arbejder videre med det her. Vi har forskellige ting, vi er i gang med. DTUI har jo lagt et spor, som vi nu følger op med, at vi har en rolle i det, der hedder digitaliseringsboost, digital omstilling, sprint, digital osv. Forenklet sagt,
så er meget design i dag digitalt. Vi træner stadig analogt, for det er forudsætning for at kunne arbejde digitalt. Vi har et ben i det, der hedder Laboratorium for Innovation og Kreativitet i Danmark, LINKT. Og vi er enige om, at vi skal ændre navnet, fordi altså, det er ikke os, der har fundet på det. Det er nogen inde i Erhvervsministeriet eller noget. Men det minder jo om LinkedIn, så der er et eller andet kommunikationsmæssigt her, der ikke dur. Men ideen er simpelthen, at som udløber af vækstplanen for de kreative erhverv, at vi skal skabe sådan et kan man sige, kreativt økosystem omkring Kolding og omkring også de to andre kunstnerisbaserede videregående uddannelser, Arkitektskolen i Aarhus og Det Kongelige Akademi før KDAK i København. Så sørger vi for, at der er studiejobs i alle erhvervssamarbejder, og på vores kandidatspor, der er alle vores studerende, de samarbejder med mindst 5-6 virksomheder, så vi gør virkelig noget ud af det her åbne skole, som vi kalder det. Og så har vi obligatorisk praktik på bacheloruddannelsen 6 måneder, og så er vi i gang med at kan man sige, omforme hele vores eftervidereuddannelsesafdeling. Det TUI har fyldt rigtig meget, og det har der jo været rigtig god grund til. Men nu skal vi sætte en ny retning. Og noget af det, som vi satser meget på, det er den diplomuddannelse i strategisk design, som vi har udviklet sammen med de kongelige, altså Det Kongelige Akademi i København. Træn design-tænkning kører vi stadigvæk videre med. Vi vil rigtig gerne lave skræddersyet forløb. Det tror vi på er fremtiden for efter videreuddannelse, at kan man sige, kunden får lige præcis det, kunden har brug for, og også det, kunden ikke vidste, at kunden faktisk har brug for. Og så er vi i gang med at udvikle efter videreuddannelsesforløb i pædagogik og design, og det handler blandt andet om min baggrund. Men jeg ser kæmpe store muligheder i, og alt det, som I nu ved virker, det skal vi selvfølgelig have ud og gå alle mulige steder i vores samfund, og ikke mindst på vores skoler og i vores børnehaver. Og så vil jeg sige tre slides til sidst, og så skal jeg nok tie stille. Vi har på Designskolen tre laboratorier. Og nu sagde Camilla, lagde mærke til, people, profit og planet. Og hos os, der er det people, planet og play. Men det kan godt være, at vi siger det der profit, jeg ved det ikke. men de her tre laboratorier, de organiserer hele vores vidensproduktion og alt vores forskning. Og de peger for mig at se ind i noget, som bliver en fremtidig dagsorden. Vi har, apropos bæredygtighed, på Designskolen Kolding 20 års praksis med det her. Altså, bæredygtighed er ikke noget nyt for os. Vibeke, som er vores nu snart emerita lektor, hun startede med at arbejde med bæredygtighed i 1971. Så hun ved et eller andet om det her. Det er mere end 7 år, Thomas. Og hun er stort set næster for al bæredygtighed på design i Danmark. Og vi har været begunstiget af en række midler for nylig her fra forskningsreserven, som gør det muligt for os at sætte en masse nye forskningsprojekter i gang. Så det gør vi. Og det gør vi selvfølgelig inden for tekstil og mode, inden for industriel design, inden for kommunikationsdesign. Vi gør det i bred forstand. Vi har nogle meget afgørende samarbejder med EGO og med Esbjerg Kommune på det her laboratorium, som faktisk er ved at udvikle sig til et af vores største laboratorier. Og det skyldes selvfølgelig, at bæredygtighed er kommet på mere end Vibekes læber, hvis man kan sige det på den måde. Så har vi det sociale design, hvor Eva sidder lige hernede, Eva Brandt, som er vores professor og leder af Laboratoriet for Social Design. Og som I kan se, så er det et laboratorium, som i den grad rækker ud især den offentlige sektor, men vi vil jo rigtig gerne mere. Det handler om service design, det handler om design som proces, det handler om dyb involvering igennem samskabelse og det, der hedder participatory design. Og Eva er den bedste i Danmark på det, så det er jo bare fantastisk, at hun også er sammen med os omkring det. Og så den sidste, som er leg og design. Og der er samarbejdet med LEGO-fonden og LEGO Group selvfølgelig
meget afgørende, men også som noget relativt nyt, så er vi blevet en del af den nye robotkloster. Og så sent som i går fik vi at vide, at Villumfonden og Veluxfonden har givet Favrskov Kommune, som samarbejder med os, forskellige millioner til at lave makerspaces rundt omkring på deres skoler. Så vi laver alt muligt i det her laboratorium, som basalt set handler om, at verden mangler leg, verden mangler kreativitet, og vi bliver nødt til at forske i, hvad det er, sådan så vi kan give det videre til sådan nogen som jer. Og jeg bed selvfølgelig mærke i, at du, Camilla, sagde, at den legende tilgang stod fuldstændig centralt i jeres måde at tænke bæredygtighed på. Og jeg synes, det er helt fantastisk, at du siger det og tør sige det, fordi der er mange, der stadig tror, at leg det er et eller andet nede i børnehaven, og så er man færdig med det. Men vi ved jo, at alle nyskabelser, alle opfindelser opstår, når mennesker begynder at lege og forestille sig ting, der ikke er, og gå ind i imaginære universer. Så vi har i den grad brug for at blive ved med at være legende, fordi hvis vi skal udvikle nye ting, nye måder at være i verden på, nye typer af design, så har vi brug for det. Så det var bare lige for at sige, at det er de sådan tre spor, der tegner vores forskning, og hvor jeg tror, at der er uudnyttede potentialer, også i forhold til at lave efter- og videreuddannelse og erhvervssamarbejder. Ja. Tak skal du have, Lene, for at bringe os i mål med vores afslutningsseminar. Klokken er nemlig lige præcis 1300. Og derfor så er det ved at være frokosttid. Tak til alle jer, der havde lyst til at kigge med derude. Jeg håber, I har fået noget ud af det. Tak til alle jer, som havde lyst til at møde op trods corona og være sammen på en, synes jeg, god og sikker måde her på hotellet. Nu er der frokost ude i forhallen, hvor I kan slutte sammen, selvfølgelig. Pas godt på hinanden. Tak for det.